come in hot. Ja. Det er set frem til, og jeg tror, jeg vil i hvert fald synes, den er, vil være rigtig interessant. Og det håber og formoder jeg også, at I vil synes, når dagen er gået. Det er i hvert fald nogle meget kompetente oplægsholder, der har sagt ja til at indtage. Jeg vil ikke gå i detaljer med programmet. Det har været lige sendt rundt, og der ligger nogen deroppe rundt omkring, og ellers bliver de forskellige oplægsholder introduceret undervejs. Det er bare så, at I lige har nogle skitser af dagen. Den bliver forholdsvis tilpakket, tror jeg. Så vi prøver så vidt muligt at starte på tidspunkterne, og så slutter oplæggene, når de slutter. Og så har vi forhåbentlig tid til godt med netværk i pauserne. Jeg håber også, at altså nogle af de pauser, jeg har skrevet pauser, men det er faktisk ikke pauser. I får faktisk også nogle opgaver i pauserne, hvert fald nogle af dem. Så I bliver nok trætte i løbet af dagen, håber jeg, fordi I er fyldt af gode indtryk. Først vil jeg godt lige sige lidt om, hvad tværfaglig er, for det er en lidt underlig størrelse, som startede som en lille gruppe, en 10 stykker, efter initiativ fra Magisternes A-kasse, hvor vi startede et netværk omkring tværfaglighed. Og det der tværfaglige, det var bare en række møder, hvor vi sparrede med hinanden om vidt forskellige ting. Det gik så langsomt over til at være en LinkedIn-gruppe og online-diskussioner. Og der er det så ligget. Og på den måde har det ligget som et autonomt online-netværk gennem lang tid, indtil der begyndte at ske noget igen i slutningen af foråret, lige omkring sommeren, hvor der var en række møder omkring innovation og iværksætteri. Og det var egentlig de møder, at der blev forstået en tanke om sådan en temadag kunne være rigtig interessant. Og det der tværfaglige akademiker, der har ikke rigtig været promoveret på det eller noget som helst. Det har bare ligget som et kendt, og så er der et link på Magisternes A-kasse hjemmeside til gruppen, og sådan stille og roligt vokset. Og jeg er lige inde og tjekke her til morgen, og der er vi nu 283 medlemmer. Så det er en lidt blandet skare. Og hovedoverskriften for så vidt jeg kan vurdere, for dem der melder sig ind i tværfaglige akademikere, det er tværfaglighed på to forskellige måder. Enten er man af uddannelse, haft to forskellige fag i sin uddannelse, og på den måde arbejder på tværs af de to fag. Mens andre, de har siddet i nogle arbejdssituationer eller nogle sammenhænge, hvor de har skulle samarbejde med nogle personer, der er helt anderledes end dem selv, og på den måde tænkt tværfagligt arbejde, tværfaglige input, og har søgt det her netværk for at få nogle helt andre øjne på det, de nu sidder med, eller det, de nu gerne vil diskutere online. Og man kan så sige, at den sidste tid her, der er det været blanding af både online og fysiske møder. For lige at få et indtryk af, hvem vi er, også for dem, der måske ikke er med i tværfaglige akademier, men godt vil høre lidt om, hvad der sker, så kan jeg godt lige tænke mig en markering på, hvem er med i online-gruppen tværfaglige akademikere på LinkedIn. Og så kan man kigge på en af dem, der har hånden op, hvis man har nogle spørgsmål, måske. Men måske endnu mere interessant, så vil jeg godt lige have en markering af, hvem har på et eller andet tidspunkt deltaget i de der arbejdsmøder, der på en eller anden måde har heddet noget med innovation og iværksætteri.
Og så er der nogle undergrupper, der hedder vidensdeling og innovativ pædagogik. Kan jeg lige få en op for dem? Godt. Har man spottet dem? Man eventuelt lige spottet, hvis man vil snakke med dem. Og så kan jeg sige, at det næste møde er planlagt til den 6. december. Det plejer at være om formiddagen, når vi starter ud. Og man er ganske velkommen, hvis man er interesseret. Men den der struktur, vi har, så er det jo ikke nogen... Ja. Man skal gå ind og, i gruppen selvfølgelig og se, hvad der kommer til at stå, for det er også der, agendaen kommer på. Men det plejer som regel at være inde hos magisterens A-kasse, så vi får lov til at låne et lokale. Man behøver ikke at være medlem af magisteren. Eller... Magisterens A-kasse kontrollerer ikke os, og vi kontrollerer ingen. Så man, på den måde behøver man ikke at være medlem af magisterens A-kasse. Vi er et meget autonomt netværk på den måde. Og man deltager i den udstrækning, man har tid, mulighed og lyst. På torsdag den 6. december vil vi jo nok komme til at snakke lidt om, hvad der skete sig i løbet af den her dag, havde den form, vi havde tænkt, og nogle andre ting. Og der kommer sikkert også et par andre emner på, hvis jeg ikke bliver der helt væk. Det giver også nogle ulemper at være så autonom i netværk. Vi har ikke nogen vedtægter, vi har ingen midler, vi har ikke noget medlemskontingent, så det kan også nogle gange være lidt svært at agere. Og lad mig sige, det her i dag har slet ikke været muligt uden en stor opbakning fra forskellige hold. Og der skal først og fremmest lyde en stor tak til Magisternes A-kasse, som faktisk har sponsoreret dagen i dag, og det er ikke kun med mad, men med alle de udgifter, der er løbet til på sådan en dag her. Så, og det har ikke været muligt for os, uden at de bakkede op om det. Så det vil jeg godt, og en tak til dem. Nogle andre, det heller ikke havde været muligt uden, det er de oplægsholdere, der har sagt ja til at komme her og bruge deres tid og dele deres viden med os, uden noget som helst natur den anden vej. Og de har ikke engang gjort det på vores glatte ansigt. De har faktisk bare alle sammen sagt, ja, det vil de godt stille op til. På en telefonsamtale, de fik en eller anden tilfældig dag, hvor de bare tog røret, og så var der en, der sagde, det er tværfaglige fordelinger. Har du ikke lyst til at komme her og holde lidt oplæg? Og de sagde ja. Og det er jeg i hvert fald rigtig glad for, det ved jeg, og der er også flere andre. Så en stor tak til dem. Og det må jeg huske at belønne dem med undervejs, efterhånden som de har været på. Og så vil jeg også sådan helt personligt rette en tak til alle dem, der lige har givet en hånd med her under starten. Det var lidt hektisk, der var ikke så lang tid til at få det hele på plads her. Vi havde kun lige en halv time, så tak for det. Men nu tror jeg, at det er ved at være på tide at få lukket mund på mig. Nu skal I ikke høre alt for meget på mig mere. Nu skal vi til det, der er rigtig interessant i stedet for. Det er oplægsholderne. Men inden jeg sådan ligesom introducerer den første oplægsholder, så vil jeg også godt advare jer om, at jeg er ude på den første opgave. De her navneskilte, de er sådan lavet lidt asymmetrisk. Der står kun ét navn på, det står lidt højt oppe. Og det er med vilje. Og det er også med vilje, vi ikke har bedt om hverken titler eller noget som helst andet. Under det her oplæg, der skal I overveje, hvad det er, I godt vil skrive ned under. For det er jeres opgave i den næste pause at skrive et eller andet. Og det skal enten være en projektidé, eller hvilke kompetencer I synes, I er specielt gode til at kan byde ind med. Og grunden til, at jeg nævner det nu, det er selvfølgelig fordi, at så kan I måske blive inspireret på grund af oplægget. Og nu er I også opmærksom på, at I skal være opmærksom på det. Så lytter I også lidt bedre efter. Så jeg håber at slå flere fluer med et smæk på den opgave. Det første, da vi tænkte den her temadag, det er, at vi skulle ligesom have et overblik om, hvad er det egentlig kræver omkring sådan nogle innovationsprocesser. Og hvem kan vi fortælle og holde et øjeblik om det? Det skal være nogen med erfaring, det skal være nogen, der
kender til processer. Og så prøvede vi at kigge lidt rundt, og så stødte jeg ind i nogle stikord, og det var noget med lang erfaring og med inden for videnledelse og innovationsledelse. Så tænkte jeg, det lyder rigtig interessant, og så jeg navnet, og det var så Mette Mønster. Og så tænkte jeg, det navn kender jeg også et andet sted fra. Og så gravede jeg lidt dybt, og så fandt jeg ud af, at det var noget med et P1-tema, der hed Direktørens Dilemma. Er det ikke rigtigt? Det er langt. Ja, ja, det er også en gammel, ja. Men, så det er i hvert fald en kapacitet inden for området, og jeg er rigtig spændt på at høre nu. Tag godt imod Mette Mønster. Kompetencer. Jeg er jo sociolog fra 71, og så har jeg været udviklingsforskning og undervisning i demografi og lavet noget med små virksomheder og kvindeforskning og innovation og netværk og entrepreneurship. Så har jeg været på Handelshøjskolen siden 80, og der har jeg efter at blive udviklingsforskning, så har jeg simpelthen så jeg har arbejdet med små virksomheder, med netværk, innovation, været institutleder, været leder af forskningsskole og sådan noget. Ikke? Så det der med kompetencer og ens discipliner, hvor man oprindeligt har uddannelse fra, efterhånden ved jeg ikke, hvad jeg er. Nu er jeg på vej til pension, ikke? Det er noget helt andet. Jeg har også været vejstien for entrepreneurship, men baseret til det, at jeg spurgte det her, så tænker jeg, okay, det er jo det sædvanlige, men faktisk kan jeg sidde og synes, at det var det jo ikke. Det var ikke helt det sædvanlige. Jeg kunne bruge et af standardforedrag, og det er jo sådan altid en pænd. Så jeg vil snakke lidt om innovation og entrepreneurship. Jeg vil snakke lidt om udnyttelse af forskellighed og om kompetence til samarbejde og andre fagligheder. Og så vil jeg redegøre lidt for en undersøgelse, jeg har været ansvarlig for i Norden, der handlede om akademikere som vækstiværksættere, som kørte både i Norge og Sverige og Danmark. Fordi jeg synes, der er nogle ting, der i og for sig måske i den her gruppe kunne være interessant. Først er innovationer, ikke? Altså, når man kommer på Handelshøjskolen, så kigger man på det nye produkt, nye processer og serviceydelse, men det skal nå frem til markedet. Det er ikke en opfindelse, som ligger i skuffen, så er det ikke en innovation, så er den ikke nået, det skal nyt, men det skal ud over rampen, det skal videre i det her system. Og det er lidt vigtigt, fordi derfor er innovationen jo ikke det samme som forskning og udvikling eller opfindelse, og det er meget bredere, fordi processen skal implementeres, og det vil sige, at opfindelser er ikke nødvendigvis innovation. Og det er sådan det der, vi, jeg vil sige, at aviserne, de, altså journalister er dårligt uddannet, altså sådan nogle ting, ikke? Fordi de har ikke begreberne på plads, så vi bliver forurenet med nogle af de der altså, misforståelser undervejs. Et lille eksempel, Edison, han havde sin egen opfundne elektriske pande, han sad for midten, den er altså desværre mørk, men det var ikke særlig god. Men Edison, han var jo sådan en rigtig, han var rigtig innovativ, fordi hans opfindelse duede ikke. Hvad gjorde Edison? Så han gik ud og sagde, er der nogen, der har en bedre opfindelse, fordi jeg vil det her system. Jeg vil opbygge en virksomhed med elektriske glødepærer, som kan skabe lys. Og så fandt han en forsker i England, som havde den rigtige pære, og så kunne han opbygge sit system. Det er mest for at illustrere den der forskel på den der opfinder, og så den, der begynder at tænke i, hvad er det for kompetencer, vi skal have kombineret for at få det sat i værk og få det sat i system. Og det synes jeg måske er meget vigtigt at holde fast i som kompetencer, og det kommer tilbage til nogle af de her ting, jeg kommer tilbage til senere. Fordi der er mange ting i hele innovation, for de tidlige stadier, så er det hjælp sig umuligt at se det puslespil, hvor man kan finde den nøjagtige brik. Altså det vil sige, man kan ikke ud og definere, jeg skal have lige præcis dig, og du skal se sådan ud, og fordi så passer du ind i systemet, for det system har du ikke så veldefineret i tidlige stadier. Så derfor er mange leder efter kompetencer i partnerskaber uden for organisationer eller hos andre mennesker, og det vil sige, sammen med andre bliver vi nødt til at opbygge det der puslespil.
Fordi senere, når man skal udnytte det, når man ved, hvad man vil lave, når man har defineret det, så kan man begynde at lave den der arbejdsdeling og prøve at finde det, der passer til ens eget. Men i det første spædestart, der er det altså en fejl at tro, at man bare kan gå ud og definere præcis, hvad det er for kompetencer, man har brug for, for det er ikke altid, man har den nøjagtige definition. Og det synes jeg er vigtigt at holde fast i. Altså, vi snakker meget om radikale innovationer og inkrementelle innovationer. Inkrementelle er de små skridt, og de radikale er de dramatiske ændringer. Hvis vi snakker om radikale innovationer, så er der højst usikkerhedsniveau, både teknologien måske og markedet kan skabes. Og så er vi meget ofte nødt til at beslutte os, før vi har ordentlig viden om, hvad det er, vi skal. Og det synes jeg er meget vigtigt at holde fast på. Vi arbejder faktisk i et felt om innovation, hvor vi ofte er nødt til at tage beslutninger, egentlig under meget stor usikkerhed. Og det vil sige, hvad er det så for kompetencer, vi har brug for det? Vi er nødt til at have en ekspertise til at bedømme de ting og de fragmenter af viden, der kommer ind. Men vi er også nødt til at have den kompetence, at vi er gode til sammen med andre at beslutte, hvad vi tror, det bliver. Og det vil sige, prøve at udvikle, definere muligheder og skabe nogle muligheder. Og det synes jeg er vigtigt at holde fast på, ikke? Fordi der er meget ofte med innovation, som hele tiden siger, at det er en ingeniør, og han laver nogle dimser og sådan noget. Men det er det ikke. Det her det er noget med at se muligheder, skabe muligheder sammen med nogle andre, og have den evne til at arbejde under den form for usikkerhed. Fordi når man siger muligheder, det vigtigste er at kunne se og skabe muligheder for nye projekter. Og man kan skabe et netværk til at udfolde og implementere ideen. Og jeg siger netværk, så er det fordi, langt de fleste af de idéer, I får, kan I ikke klare alene. Så prøv at kigge på, hvordan skal andre, I arbejder sammen med, enten fordi I laver et netværk af forskellige selvstændige, eller I ansætter nogen med komplementære egenskaber. Lad være at lave rip-rap og råb virksomhed. Det er simpelthen så åndssvagt. Lad være med at tage nogen, der kun ligner jer selv. Prøv at finde nogen, der har nogle komplementære kompetencer. Så jeg snakker tværfaglighed i team meget mere end tværfaglighed på enkelt person. Altså sådan et underligt hybrid som mig, som har været igennem mange forskellige erfaringer og uddannelser og sådan noget, det er sådan en ting, ikke? Men noget andet er, hvordan får man gradvist opbygget forskellige relationer til andres kompetencer og lære at kommunikere med dem. Jeg kan godt sige, at jeg selv har været i et samarbejde med ingeniører over et år, hvor vi skulle lave en kæmpe EU-ansøgning. Det tog mig stort set det meste af et år at få legitimitet. Ikke alene være kvinde, jeg var sociolog, ikke? Og så var handtøjskolen. Værre findes simpelthen ikke, når vi har rigtig teknologimønter, ikke? Men på et tidspunkt, så var der nogen af dem, der alligevel opdagede, at jeg kunne noget, som de ikke kunne. Og det var lige præcis det. Jamen, den er man nødt til at arbejde på, ikke? Det er jo ikke noget, der bare er fra starten, skulle jeg sige. Inden for entrepreneurship-forskning og teori, så er der en indisk kvinde, som nu er blevet amerikaner, som hedder Sara Sarasvati, I kan så vende op på nettet. Hun har lavet en teori om effectuation, og det vil sige, det hun har gjort er, hun har prøvet at sige, hvordan tænker entrepreneurs, altså iværksættere, og især de serielle iværksættere, hvad er det for noget, de i virkeligheden gør til forskel fra andre ledere? Og det, der er lidt skægt, det er, at I kan få den her lagt ud på LinkedIn, altså præsentationen. Jeg har ikke sådan noget særligt med, at jeg beskytter sådan noget. Altså, de videngiver det. Så hun siger, at den der usikkerhed og den svære planlægning i begyndelsen, det har så fået hende til at kigge på, hvordan de tænker og bygger op. Og det, hun siger, er, at i modsætning til ledere, der er ansat i store organisationer, så gør entreprenører det, at de går ud og diskuterer med ideen med forskellige, indtil den krystalliserer sig. Det vil sige, at de laver en emergerende organisation, i stedet for at sige, at vi skal herud og så tænke tilbage om, hvordan kommer vi derud. Og det er meget vigtigt at prøve at tænke den igennem en gang imellem og sige, selvfølgelig skal vi vide, hvor vi vil hen. Men nogle gange skal vi også sige, jamen er det den idé, og så vende det med nogen, der er lidt anderledes end os selv, og prøve at få ideen bygget op. Det er altid godt at have nogle djævelens advokater i nærheden, som kan sige, og hvad så hvis, og alle de der ting, ikke? Fordi så får man tænkt de der ting igennem. Så hun arbejder meget mere med at sige, vi tager udgangspunkt i det, vi har, og så de personer, vi kender, og vi kan vælge idéerne med, og så går vi frem derfra, indtil ideen har udkrystalliseret sig.
Og det er jo lidt, altså det er jo sådan meget imod det her akademiske måde. Det er meget imod handelshøjskolen, skulle jeg lige så sige, hvor man jo altid tror, at man i hjemme sig skal have noget mål, og så skal man i hjemme sig bare lave ledelse og projektledelse. Men det er en god komplement, altså det er ikke enten eller, men det er et godt komplementært redskab at sige, har vi været igennem den på den her måde, og har jeg vendt det med de relevante? Der er ingen idéer, der bliver til noget, hvis I går og gemmer den nede i lommen og ikke diskuterer det med nogen. Altså det er jo desværre sådan, det er, fordi selvom der er noget, der hedder patentbeskyttelse og mønsterbeskyttelse, så er langt de fleste idéer, de skal altså vendes med andre, før man får udviklet den til en god idé til at komme videre med. Hvorfor tager vi så fat i det her med forskellighed og tværfaglige bygninger? Det er fordi vi ved fra innovationsforskningen, at problemløsningen bliver bedre, hvis man har forskellige vidensbaggrunde. Vi ved, at det ikke er forskellighed i køn og race, fordi hvis I går ind og ser på noget med diversity på nettet, så får I hele den amerikanske litteratur om det politisk korrekte, om at man skal have grupper, der også har kvinder og også har sorte og mexikanere også. Men det vi andre siger, det er forskellige viden, uddannelser og erfaringer, som skaber de nye perspektiver, fordi det er forskellige viden, som betyder, at man får nye perspektiver med ind på en problemløsning. Og det er lidt vigtigt at sige, hvordan gør du det? Men den forskellige viden giver så adgang til netop nye perspektiver, og derved muligheden for nye løsninger og radikale løsninger. Det gør vi det på Hans Hanshøjskolen. Jeg har været prodekan for entrepreneurship indtil 1. november, hvor jeg gik tid. Og noget af det, vi har gjort aktivt på den der Copenhagen School of Entrepreneurship og vores lab, som er studenterinkubator, det er, at vi laver aktiv matchmaking mellem vores studerende, og dels forskere, og dels studerende på DTU og på KU på naturvidenskab. Det vil sige, at vi tager nogle patenter på DTU og kobler nogle af vores studenter på. Vi arbejder sammen mellem, prøver at lave matchmaking med de studerende, der har nogle tekniske idéer på DTU, og kobler dem sammen med vores studerende, fordi det er jo interessant, at der er så mange ingeniører og naturvidenskabelige forskere, som tror, at hvis de har fundet en genial idé, så vandrer den helt alene ud på markedet, uden nogen hjælp. Ikke? Det er faktisk en rimelig god idé at have noget kompetence på ledelse, på organisation, på markedsføring og på finansiering, hvis det er, at man vil have det her til at lykkes. Men grundideen er, at vi tænker aktivt i matchmaking i tværfaglige kompetencer. Så det var det ikke fremme for, det var derfor, jeg sagde ja. Fordi det er simpelthen noget af det, jeg har gået og prøvet at få aktivt i gang, fordi jeg synes, der ligger så meget vækstpotentiale, som ikke bliver udnyttet ved, at man ikke får lavet de koblinger mellem de fantastisk dygtige humanister, samfundsvidenskabsfolk, og så de teknikere, som har gode ting liggende i skuffen, som ikke kommer videre. Ikke? De skal jo ikke blive liggende i skuffen. Men tværfagligt samarbejde, det er ikke let. Og det, der sker nemt, når vi laver de første grupper, det er, at det bliver mindste fællesnævner. Vi har prøvet at lave, og vi har sammen med Henrik Herlov stået for nogle kurser, hvor vi satte folk sammen, studerende sammen fra forskellige uddannelsesinstitutioner. Og det første, der sker, det er, at vi prøver at finde ud af, hvad der er mindste fællesnævner. Hvad kan vi alle sammen forholde os til? Og så begynder de at gå i hjælpen og snakke om cykellygter til Kina, ikke? Og vi andre bliver sådan helt, altså, kom nu, ikke? Vi har nogle af de skarpeste folk inden for fotonik, og nogle af de gode folk inden for vores område, ikke? Og så sidder de og siger, hvad er det eneste, vi alle sammen ved noget om, ikke? Og så beskæftiger vi det, i stedet for at sige, hvad kan du bidrage med, og hvad kan du bidrage med, og hvordan kan vi så sammen lave noget større, i stedet for kun at have det, vi alle sammen forstår, og så undgå at komme ind i den gruppe-konsensus-tænkning. Men det kræver en konstant indsats for at sætte forskellige vidensdomæner i spil. Man skal hele tiden være aktiv. Hvis det er, at man slapper af et øjeblik, så ryger man ind i den der fælles nævner, fordi det er nemmere at snakke der, fordi man kan forstå hinanden, man laver et fælles sprog, man laver et fælles platform. Men de her ting, der trækker jeg meget på min tidligere PhD-studerende, Susanne Justesen og hendes University. Det kan hende finde på nettet, og hun har en masse om University, og hun er konsulent og arbejder med nogle af de her ting, og arbejder som konsulent i store virksomheder med de her ting. Så, kompetencer til innovationer.
Lad os prøve at sige, det er evne til at sætte sin kompetence i spil i forbindelse med praksis og i forhold til andres kompetencer. Det synes jeg nok er den væsentligste kompetence. Det vil sige, kan man komme ind, kan man gøre sig selv nyttig i andre sammenhænge, sådan at man ikke bare siger, jamen, jeg kan kun sammenligne litteratur, ikke? Så siger jeg, okay. Eller, jeg er sociolog, og jeg har kun det med sociologi. Så siger de også, hvis man nu siger, jeg er sociolog, men jeg synes, det er spændende med nogle af de der processer, og jeg synes, det er spændende med ledelse og organisering af nye organisationsformer, og hvordan man kan få nogle af de her ting op. Så er det helt andet, så hov, ikke? Måske kunne man snakke sammen. Så det er det der med, det er ekspertise og faglighed, men det er også evnen til at kombinere den andres faglighed. Og den sidste evne til at kombinere den andres faglighed, der er knæme så mange super, super dygtige kommunikationsfolk inden for humaniora og inden for samfundsvidenskab, som i og for sig kunne sætte det meget bedre i spil, kunne være med til den rolle og til at coache og være med i den sammenhæng. Men nogle gange skal den aktiv matchmaken til, og det går ud fra, det er I gang med, og det håber jeg også, I kan gøre i forhold til nogle af de idéer, der ligger rundt omkring. Fordi det med forskellighed og komplementariteten, det åbner nogle andre perspektiver i forhold til netværk. Fordi hvem er det, som ved det, vi ikke ved, og som vi ikke ved? Det vil sige, hvem er de personer, jeg skal have fat i, som jeg ikke har nogen anelse om, har den relevante kompetence? Ikke? Det er der, vi står. Vi står ikke der, hvor vi siger, jamen på Google kan vi søge det og det, og det vi søger noget meget specifikt. Vi står der, hvor vi siger, vi tror, at vi ved det, der er relevant, og vi har ikke anelse om, at der er nogen derude i USA eller Indien, som har gang i noget, som er enormt relevant. Fordi vi har ikke nogen netværk, og det vil sige, hvordan prøver vi at søge med komplementær kompetence, så der er nogen, der måske ved noget andet. Og vi har alle sammen prøvet det der. Jeg har fået at være sammen med de der 40-årige ingeniører, som mandlige ingeniører, som simpelthen det er egentlig en mærkelig en, ikke? Altså et er du kvinde, men du taler også på en ordentlig måde, det er jo ordentlig reference, du har, og du, altså det der med social, sådan en har jeg aldrig mødt før, ikke? Altså, så er der virkelig en måde, der hedder komplementaritet, ikke? Altså forskellige former for vidensdomæner, ikke? Men det der sådan, hvad jeg siger, det er jo en mærkelig idé, at du kommer med, men det er ikke så tosset, ikke? Det er også sådan det der, hvor man siger, okay, hvordan kan man så komme videre på banen og komme videre i den der dialog? For det er det der, hvordan kan vi udnytte de her vidensdomæner, der er så forskellige, for det kan være svært at udnytte den viden, der er forskellig, og knytte den til eksisterende viden, hvis den er alt for forskellig. Og det er jo et af de problemer, vi hele tiden står i. Hvad er komplementær viden? Kan vi snakke sammen? Kan jeg snakke sammen med ham der med nanoteknologi på ETU, ikke? Som det, han siger, forstår jeg ikke dybt af. Og når jeg begynder at snakke motivation af medarbejdere, hvordan man laver samarbejdskontrakter eller samarbejder med andre virksomheder, hvordan man motiverer dem, så ser han også på en, som han siger, hun er ved at lide inden for måneden. Altså, det er nogle af de ting, vi skal prøve at arbejde med og sige, hvordan overkommer vi de barriere. Hov, kom ikke til. Fordi det, der sker nogle dage, det er, at det ikke kun store organisationer, der er en masse viden, der er uden for organisationen. Det er ikke sandsynligt, vi har alt væsentligt viden inden for organisationer. Og især hvis man starter op, og man er lidt udenfor, eller man er en selvstændig virksomhed med en person, så skal man overveje, hvordan kan man skabe adgang til viden udenfor. Det vil sige, hvordan skaber man partnerskaber og netværk. Nogle tænker i opkøb, andre tænker mere basalt i åben innovation. Og jeg synes, det er et vigtigt perspektiv at have med. Fordi, det kommer tilbage til den der undersøgelse, det viser sig faktisk, at der er vældig mange, som arbejder sammen med andre. Det vil sige, man laver en slags netværksvirksomheder, hvor man arbejder sammen med andre, fordi man ikke vil have de arbejdsgiverforpligtelser, som det indebærer at ansætte folk. Det vil sige, det vi ser i øjeblikket er tendensen til vældig mange mere løst koblede organiseringer rundt om at lave en virksomhed. Og derfor kan man tænke, hvem er det, jeg skal arbejde sammen med? Hvad er det for typer af andre konsulenter og andre virksomheder, jeg skal prøve at koble mig på og prøve at udnytte min viden på den måde? Vi lavede en meget stor undersøgelse af partnerskaber og innovation inden for energisektoren.
Og det vi opdagede var i hvert fald det, der hedder, at hvis du har flere, der er afhængige af hinandens viden og ressourcer, så kan de altså kun bruge hinandens komplementaritet, hvis den kan spille sammen med den eksisterende viden. Det vil sige, forskelligheden giver i og for sig adgang til ressourcer og viden, men ligheden sikrer, at man kan bruge den og kan forstå den. Det vil sige, kan man lave en fælles forståelse, en fælles vidensplatform, så man overhovedet kan forstå, hvad det er, de andre bidrager med. Altså den der komplementaritet. Og det er jo der, der begynder at være nogle spændende ting om, hvem kan så det, og hvem er god til det, og hvem forstår det og kan oversætte. For der er jo vældig meget oversættelse i nogle af de her ting, ikke? Der er vældig meget om, hvordan man kan omsætte det. Altså jeg snakker vældig meget med ingeniører og naturvidenskabsfolk. Og også med virksomheder, der har den profil. Og hvis I ser på hjemmesider, for eksempel en rigtig teknologivirksomhed, så kan I meget ofte se på den, fordi når de så skal formidle, hvad det kan bruges til, så lægger de vægt på teknologien, ikke? Så snakker de om teknologien, de snakker ikke om, hvad har kunderne behov for. Altså, det er de slet ude, ikke? Så I kan virkelig gå ind og sige, hvordan skulle jeg overhovedet gå ind og købe et system, som kunne organisere mine medarbejdere og lave de her timeslots, så det fungerer i en stor organisation, fordi jeg får beskrevet en algoritme. I'm sorry, ikke? Altså, jeg sidder som HR-chef, og jeg skal købe et system, der kan organisere nogle ting, og så fortæller de mig om en algoritme. Give me a break, ikke? Så i virkeligheden er det jo noget, der spiller ind på mange forskellige måder, hvor man kan sige, jamen kommer man overhovedet ud over rampen, kommer man overhovedet ud over til det der væsen. Men det der med at have den der balance med, at både skal have nogle ligheder, og den lighed kan egentlig være så basalt som, at det er nogen, man kender privat, eller at det er nogen, man spiller fodbold med, eller sejler med, eller laver andre, der spiller håndbold med, eller hvad man nu gør, og derfor snakker med, også uformelt, så man er villig til at høre efter på nogle af de andre områder. Det vil sige, at man har personlig troværdighed et eller andet sted. Så nogle gange er det i og for sig noget med, kan vi lave en platform et eller andet sted, hvor vi bare kan begynde at snakke sammen. Så når vi snakker om innovative partnerskaber, fordi det er jo det, jeg så havde et langt stort projekt om. Noget af det første, der sker, det er, at uanset hvor glad man er for at lave de der partnerskaber, og Anders Ebbrug har lavet DONG, så er partnerskaber better place, så kommer man ned i juridisk afdeling. Hvad sker der i juridisk afdeling? Juridisk afdeling aner ikke, hvordan man skal lave en kontrakt, der handler om innovationsarbejde. Juridisk afdeling ved alt om, hvordan man skal lave en underleverandørskontrakt, der specificerer i detaljer, hvornår de skal levere, og hvad de skal levere, og til på hvilke tidspunkter. Vi snakker om tidligt innovativt udviklingsforløb, hvor vi ikke helt ved, hvor det går hen. Og ingen tør gå uden om at sige, jamen, altså, juridisk afdeling, I'm sorry, ikke? Altså, vi skal videre, det er noget helt andet, ikke? Fordi de nægter at godkende andre former for kontrakter. Og det vil sige, mange af de der udviklingsarbejder, de har nogle andre udfordringer, fordi det er et helt andet regime, det er en anden logik. Det giver en udfordring ledelsesmæssigt på mange planer, fordi hvem er det, der så er leder? Fordi laver man et samarbejde mellem to organisationer, så er det jo også noget med, hvem er så leder, og hvem har ledelsesansvaret for det fælles projekt og sådan noget. Der er nogle ting, hvor man har brug for andre end teknikere, skal vi sige det på den måde. Så komplementære kompetence, men det er andet end standardkontrakter. De sørger for at tænke igennem, fordi det med kontrakter kommer ind på et eller andet tidspunkt, når man snakker innovation. Og, altså, noget af det her giver nogle ledelsesproblemer, fordi netop i organisationer, ikke? De der organisationer, man kigger på dem, skaber man rum for at udnytte og stimulere, at man bruger forskellighed. Eller siger man, nu har vi en specialistafdeling, og vi sætter kun de der ved noget om lydbølger i skibe sammen, eller laver vi også nogle andre typer af organiseringer, hvor vi prøver at få folk til at spille sammen. Et af Susanne Justesens eksempler er fra Arla, hvor man bevidst prøver at sætte nogle folk sammen med forskellige kompetencer for at udvikle noget nyt yoghurt. Og hvad sad de så og snakkede om? De sad og snakkede om, hvad de serverede om morgenen til deres familie.
My goodness, ikke? Altså, det er det, der er mindste fælles nævner, ikke? Altså, her sad superkompetencen til det engelske marked. Her sad dem, der vidste alt om, hvordan man kunne manipulere forskellige smagsstoffer og konteksten og sådan noget. De kemikerne og forskellige andre, ikke? Så sidder de ved Gud og snakker morgenmad til deres egen kunde. Så det vil sige, det er enormt vigtigt hele tiden at sige, hvordan indgår de forskellige specialistfagligheder. Jeg snakker ikke tværfaglighed, hvor vi ikke skal have specialistfaglighed. Jeg snakker specialistfagligheder, hvor man er villig til at prøve at åbne op for at sige, hvordan arbejder man sammen med andre. Og det vil sige, hvordan får man lavet den der dialog over faggrænser. Og det er et ledelsesproblem, og det er et meget vigtigt ledelsesproblem. Og jeg synes, der er for få ledere, der gør noget ud af det, for at sige det. Så vil jeg godt gør vi rede for den undersøgelse, jeg har været med til. Og grunden til, at vi gør rede for den, det er, at der kom nogle lidt overraskende resultater ud af den. Selve rapporten, jeg skulle have skrevet den her slide, den ligger på AC's hjemmeside. AC har været medfinansiering, har lavet medfinansiering herfra, og det vil sige, at de organisationer i AC plus ingeniørerne har været med til at finansiere sammen med Nordisk Innovation. Men det er vigtigt, altså, så det kan komme ind og bare slå det op på AC's hjemmeside. Når jeg synes, den er vigtig i den her sammenhæng, så er det i og for sig, fordi den tager fokus på, om akademikere er bedre vækstiværksættere end ikke akademikere. Der har været alle de der ting, der handler om, at uddannelse ødelagde vores entreprenørship ånd og vores iværksætter ånd, og uddannelse gjorde folk for forsigtige, og jeg ved, der er været bunker af den slags, og aviserne elsker jo den slags. Så fokus er ikke, hvad vi sagde på, er de bedre, hvilke faggrupper er de mest succesrige, og er der særlige karakteristika ved akademiske iværksætter. Og det synes jeg i og for sig har været lidt spændende at komme ind over. Det vi gjorde var, at vi faktisk havde en registerundersøgelse, der kom tilbage til at se, hvad det var for noget. Men det spørgsmål vi endte med at sige, hvorfor pokker er der ikke flere akademiske højvækstvirksomheder? Fordi de ligger højt på alle indikatorer, som ellers korrelerer med højvækst. Det er med uddannelse, flere ejerskab, og de har en professionel organisering i AS eller APS. Så man kunne forvente en kæmpe overrepræsentation af akademier blandt vækstiværksætter, men det er der ikke. Og der sidder vi alle sammen og siger, what? Hvad er det for noget? Ikke? Altså, hvad er det, der sker? Ikke? Fordi det er jo lidt interessant. Ikke? Der er lidt overrepræsentation i etableringen, men der er faktisk ikke overrepræsentation, hvis vi ser vækstiværksætter. Det vi har haft, vi har haft registerdata fra 2004 med en akademiker som medejer, som ejer. Vi har højvækstvirksomheder, det vil sige vækst 20% i altså ansatte fra perioden 2005 til 2008. Og de øvrige bliver der ikke haft en stor vækst, der er startet med en akademiker. Og så er der forbløffet mange, der er ophørt. Og det ligner alle andre undersøgelser af iværksættere og andre steder i verden, at vældig mange inden de første 5 år lukker igen. Og nogle lukker, fordi det ikke lykkedes, og nogle lukker, fordi de er solgt på grund af succes. Men det er de færreste, der er solgt på succes, lad os sige det på den måde. Lad os stille os selv blå i øjnene på det. Men, og hvorfor bliver de så selvstændige? Og de siger alle sammen, vi kombinerede registerundersøgelsen med survey i hele AC og ingeniøren. Det er lysten, der driver værket. Det er meget få, der gør det for at undgå arbejdsløshed. Og så kan man se de forskellige discipliner og hver på forskellige arbejdsløsmønstre. Humanisterne og journalisterne arbejder meget mere som freelancer. Det vil sige, at vi ser mange flere enmandsforetagende med eller uden et CDR-nummer. Og ingeniører og samfundsvidenskabsfolk vil i højere grad lave professionelle organisationer og altså et aktieselskab eller et APS. Det er jo interessant, den sammenligning over Norden. Det havde vi nogle kæmpe slagsmål op med de andre organisationer. For det viser sig, at vi er jo gået fra 300.000 op til 500.000 krav for at lave et AS, og 80.000 i krav for medfinansiering til et APS, og man kan jo ikke have et flere ejerskab uden at have et APS. Det er jo for sindssygt, ikke? Altså, der går de jo efter dem, der har pengene, hvis det er, man går konkurs. Så man er nødt til at lave et eller andet. I Sverige er man gået ned til 30.000, tror jeg det er, for et AS. Det vil sige, at man kan lave et aktieselskab meget nemt. Og i Norge er det 50.000.
Så det vil sige, at hele diskussionen om professionel organisering, der putter vi nogle barrierer op i Danmark, som er, efter min mening, vanvittige og lidt tarvelige. Men det er en voldsom diskussion i forhold til ministeriet. Det kan være, at vi kan overtale den nye erhvervsminister til at gøre noget af det. Men det er meget forskellige profil, de forskellige disciplin, altså de forskellige faggrupper har. Ja, og så er de her tangenter, de er frygtelige. Lad os prøve at vise det her. Så er det for at sige, det er interessant, hvis vi snakker højvækst, så er der faktisk næsten 50%, der er under 40 år i Danmark. Og det vil sige, at de er ældre i de andre lande. I Danmark, der er højvækstvirksomhederne, de starter tidligere, de er yngre. Og det synes jeg er lidt sjovt, fordi der sidder vi så og diskuterer på tværs af landene, hvad kan det skyldes? Jeg tror, det kan skyldes for alle, at der i Norge og Sverige er vældig mange virksomheder, som bliver etableret som skattetænkning af ældre medarbejdere til supplerende indkomster. Og de tæller, og de lever den tunge ind, ikke aldersmæssigt. Det er over 50 i hvert fald, ikke? Så der er nok nogle af de ting i det. Men jeg synes, den er lidt interessant, fordi det er alligevel en stor andel, der ligger som nogen relativt unge. Det andet, der er interessant, det er, at i Danmark, der er knap 50% af de akademikere virksomheder, de er, eller 47% af de øvrige, de er samfundsvidenskabelige, med 50% af høj vækst. Og det kom bag på os, fordi der sad vi lige pludselig og spillede op med myten om, at det var ingeniøren, der bidrog med iværksætteri i Danmark. De tekniske naturvidenskabelige ligger nede på 30, ikke? Der er jo alligevel et ordentligt stød. Det er anderledes end de andre lande. Og det er der mange forklaringer på. Der er også den forklaringer, at du kun har, i Norge har du kun aktieselskaber, og hvis du tager de samfundsvidenskaber i Sverige, der går helt ned til, hvor de siger, at til, med 3 år uddannelse, så er du akademiker i Sverige. Og det synes vi andre jo ikke. Det er jo frygtelig diskussion med mig. Men så vil det også være de samfundsvidenskaber, der er noget højt. Men det interessante, det er samfundsvidenskab. Så er der en, der er endnu mere beregnet. For den siger, okay, antal ansatte over den der periode, der ser vi de samfundsvidenskabelige. De når op på et meget højere tal. 11,17. De næste, det er humanistiske og teologiske. Altså, what? Det er vældig få. Men de samfundsvidenskabelige ligger højt. De naturvidenskabelige går op på 5, det er under halvdelen. Og de tekniske, de er op på 7,8. Og så sundhed, de ryger også op på noget med næsten 9. Men det var interessant, fordi der har vi, at ikke alene, så har vi flere samfundsvidenskaber, fordi samfundsvidenskaber, de vokser hurtigere, de ansætter hurtigere, og de når op på et langt højere niveau. Og så begynder jeg at sige, okay, hvad kan det så skyldes? Og det var derfor, jeg synes, det var interessant i dag, fordi det var lidt overraskende, hvor meget samfundsvidenskabelige vækstvirksomheder vokser i alle år, de ansætter først, og de når op på et højere niveau. Så kan man sige, at de samfundsvidenskabelige. Et af problemerne med den offentlige statistik, det er, at de kun registrerer én entreprenør, én iværksætter på hver virksomhed. Vi ved, at akademikere i meget høj grad etablerer virksomheder i partnerskaber. Det vil sige, at de er team, de er 2-3 stykker, der laver virksomheder sammen. Og hvis du er 2-3 stykker, der er sammen, og den ene er økonom, og der er 2 andre teknikere, så er det højst sandsynligt økonomen, der udfører skemaet og bliver registreret som direktør. Og det vil sige, at nogle af de samfundsvidenskabelige er muligvis partnerskaber med teknisk naturvidenskab. Og det ved vi ikke. Vi lægger pres på Danmarks Statistik, vi vil have den nu. Så kan man sige ledelseskompetence, så er vækst her. Man kunne godt forestille sig uden at være og diskriminere vældig hårdt, og at ledelseskompetence var større blandt samfundsvidenskabelige kandidater end blandt de tekniske. Så det med ledelseskompetence kunne godt være en af forklaringerne. Og så kunne man sige, at det tager længere tid at komme op, især i nogle af de her naturvidenskabelige og sundhedsvidenskabelige projekter. Så det vil sige, at de vokser meget, meget langsommere, for det tager længere tid i udvikling. Men det var de forsøg på forklaringer, vi havde. Jeg synes, det med ledelseskompetencen bliver interessant, fordi det er også interessant, hvad er det for team, hvad er det for samarbejde, vi har.
Nu tager jeg den fra den norske undersøgelse, fordi vi havde ikke den oplysning. Derfor har jeg bare taget den norske, de norske slides. Der hedder, hvis ejeren har en økonomisk anelse til juridisk eller samfundsvidenskabelig baggrund, så er der 32%, som arbejder sammen med andre akademikere og ikke-akademiske fag. Inden for teknologi, naturvidenskab, så er 23, alle de andre gør ikke. Og så har vi de andre akademiske fag, de arbejder sammen med, og så har vi ikke-akademiske fag, og hvis det er de samme fag, altså det vil sige, at man arbejder sammen med andre, og det er cirka halvdelen, der arbejder sammen med andre, som ikke starter alene. Så vi snakker halvdelen af iværksætterne, der ikke er ene opstart. Så er sundhed, de vil simpelthen ikke have andre med. Ikke? Altså læger er læger, ikke? Og det er kun læger, det drejer sig om, og det er læger, vi arbejder sammen med. Så ser det sådan ud, og nogle af de tekniske naturvidenskaber, de har det jo så også. Så det vil sige, noget af det, jeg synes er spændende på den her, er jo i og for sig at sige, jamen, hvem er det så, de arbejder sammen med? Hvad er det for samarbejdskonstellationer? Og der konkluderer vi i den norske undersøgelse, at de der sundhedsfaglige, de vil bare arbejde sammen med de samme. Men ellers ligger der relativt høj andel blandt de økonomer og juristerne, som i største grad samarbejder med ikke-akademikere og med andre akademikere og andre fagligheder. Og kvinderne arbejder så mere sammen med andre end. Den har jeg lige taget den norske med ind, fordi vi har ikke de oplysninger fra den danske, desværre. Men vi ved bare, at der er veldig mange, der arbejder sammen med andre. Hvis du siger kommentar på uddannelsen, altså samfundsvidenskaberne er de klart hyppigste iværksættere, og vi aner ikke, hvor vi vil dreje lægger over 10 med andre uddannelser. Og det er lidt overraskende, fordi Mimu siger, at de naturvidenskaber, hvis du starter med ministeriet, så vil de også altid sige, at vi skal have flere ingeniører, fordi vi skal have flere innovationer, og vi skal have mere vækst i samfundet. Men i Norge så er det uden tvivl de tekniske naturvidenskaber, som oftest bliver iværksætter, men i Norge er det økonomiske samfundsvidenskaber, som vokser hurtigt. Så der ligger sådan nogle forskellige antydninger af, det her det er jo lidt interessant, ikke? Hvis vi nu kigger på netværksteori bredt, jeg har arbejdet meget med netværk, så ved vi, at højuddannede har større og bredere netværk, end de lavere uddannede. Og i forhold til den her effectuation-teori, det er Sars Vassi, omkring hvordan man opbygger, hvordan man tænker som iværksætter, så kan det være en meget væsentlig variabel om, hvordan man kan opbygge, man har flere, man kan snakke med om idéerne, og det vil sige, at man kan opbygge både team og flere ejerskab. Og så er der veldig mange alternative vækstformer og netværksorganiseringer, især i nogle brancher, og jeg troede, det var mest inden for kommunikation, men det viste sig, at nogle af de ingeniørvirksomheder, vi havde med at gøre, der var et kaos af antallet af virksomheder, der var bundet i hinanden. Det andet, vi kigger på, var deltidsiværksættere, hvor det, både i norsk og den svenske undersøgelse, var det veldig mange. De kalder dem kombinatorer, der kombinerer sit job med at være selvstændig. Og det kan selvfølgelig være en del af, at vi indkomster og skattetænkning. Men den er meget lille i Danmark. Det er kun 75% startet op som deltidsiværksætter. Det vil sige, at den der deltidsiværksætter, den gradvis overgang, ser vi næsten ikke i Danmark. Jeg tror, det hænger sammen med lovgivningen, at det er meget, meget sværere. Der er så mange barriere, og hvis vi snakker med jeres fagforening og jeres og magistrets A-kasse, så vil de sige warning, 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 fordi det betyder, at I falder mellem stolene. Hvis det ikke går, så er I hverken det ene eller det andet. Altså, jeg ved, barselsreglerne er sindssyge, hvis man som kvinde har en delvis selvstændig virksomhed kombineret med noget deltidsjob, fordi når du så skal til at have barselsår, så siger du, at du må vælge, om du vil have det enten på den ene eller den anden. Du kan ikke få det som fuldtids. Altså, der er en masse regler, som simpelthen gør, at folk siger, at det her, det kan bare ikke lade sig gøre. Og det er jo lidt interessant, fordi det er et af de steder, hvor man kunne sige, at hvis vi har så meget arbejdsløse, hvorfor lader vi dem så ikke gå i gang med en eller anden form for deltidsiværksætteri og lave deres eget job? Ikke? Det var en del af det der, den mulighed, der lå. Så har vi fået veldig, veldig komplekse organisationsformer. Det vil sige, mange partnerskaber med flere ejere og med flere kompetencer. Vi har masser af netværksorganisering, det vil sige en masse små juridiske enheder. Og det er jo interessant. Så har vi hele vores registerdata, så snakker vi vækst og fra en enhed til store. Og inde i ministeriet og i Danmarks Statistik, der tror man på, at det stadigvæk kun foregår sådan. Alle de vækstvirksomheder, vi har haft fat i, når vi har interviewet de supplerende enkeltinterview, vi har lavet, de havde 5-6 forskellige juridiske enheder. Det vil sige, at de havde en
FDS til holding, og så havde de et aktieselskab, som arbejdede med tyske marked, og så havde de et andet AS, som arbejdede med norske marked, og så et APS sammen i et partnerskab sammen med en i Ukraine. Og der sidder vi så og siger, hov, hvad er nu det her? Det, der er interessant, er, at Danmarks Statistik bliver med kun at tænke vækst i én organisation, der bare vokser og bliver stor med mange ansatte. Men alle rådgivere, de juridiske rådgivere over for de her virksomheder, de siger, spred det, spred på forskellige virksomheder, sørg for at sprede risiko, sørg for at lave en organisering, som er mere netværksagtig. Så det vil sige, at de tænker risk management og løser samfundet. Og det synes jeg jo er en meget interessant model, når det er, vi begynder at snakke, for det betyder statistikken kan vi overhovedet, vi undervurderer simpelthen akademikers vækstvirksomheder, fordi de, hver gang de har vækst, så laver de sådan en lille klumpskydning, og så er der en virksomhed med. Og dem får vi ikke koblet sammen til en stor virksomhed, det vil sige, at nogle af vækstvirksomhederne, nogle af de ikke vækstvirksomhederne, er i virkeligheden vækstvirksomheder, som bare har lavet klumpskydning. Og det synes jeg er interessant for den form breder sig, og rådgiverne de prøver at slå til det. Så netværksvirksomhederne, de fungerer gennem netværk, meget løsere tilknytning, mange forskellige juridiske enheder. Og nogle af dem har en meget stor afhængighed, og nogle af dem har en stor afhængighed. Meget stor fleksibilitet. Og det er jo interessant, det giver meget stor fleksibilitet på arbejdsmarkedet, men hvad betyder den egentlig så for iværksætterne? Og hvad betyder den for folk, der gerne vil være iværksætter? Betyder det, at de skal prøve at snakke med nogle af de eksisterende netværk, der allerede har sådan noget i gang, og sige, du ved jo, jeg vil gerne have noget af jeres hat. Jeg vil gerne være med i nogle af jeres opgaver som samarbejdspartner, underleverandør, eller hvad skal vi gøre, ikke? Og det er jo sådan, man skal begynde at tænke, fordi hvad er kunder i den her sammenhæng, og hvad er partnerskab? Det er jo der, der begynder at lægge nogle ting om, hvem er det, der skaffer kunderne, og det kunne være i nogle af de netværk. Så har vi sådan ligesom det der forklaringer på, hvorfor ikke flere af de vil have vækstvirksomheder, fordi det er jo selvfølgelig noget rundt og sagt, hvad er det for noget? Altså, de stopper hurtigere, hvis det ikke lykkes, fordi de har andre alternativer. Og det er en af de, der hele tiden kommer op, der hedder, hvis du er akademiker, du har prøvet at etablere en virksomhed, og det ikke går, så begynder du at lede efter job, og dine alternative jobmuligheder har i hvert fald ikke til for nylig været meget, meget bedre end ikke akademiker. Det vil sige, at jobalternativerne for gode, og lad os være for gode, så mener jeg jo ikke for gode. Fordi jeg synes i og for sig, at vi hele tiden skal være i et marked, hvor der også er ordentlige jobalternativer. Det kan også være, at de bedre til at få venturekapital, og når de får venturekapital, så vil der komme krav om, at de bliver solgt på et tidspunkt, fordi det er jo det, der er kravet fra venturekapital, at man laver en exit. Og så er det spørgsmål, kan vi overhovedet identificere de der komplekse virksomhedsformer, flere ejere og flere selskaber? Det kan vi. Så er det tænkt på, kan der branchen, betyder det, at det her virksomhederne er nogle brancher, der ikke vokser så meget som andre brancher. Det er jo sådan en meget god forklaring, ikke? Men der er ikke noget klart mønster. Og så er det selvfølgelig det er de udviklingstunge virksomheder, der kræver langt opstart, og det kunne være en forklaring på nogle af de tekniske, naturvidenskabelige virksomheder. Vi skal nok snart hurtigt komme igennem det her, så vi får også nogle spørgsmål. Så det vil sige, at interviewerne bekræfter i og for sig de gamle undersøgelser om, at flere ejede virksomheder har ledelseskompetence til vækst. Det er gået igennem i iværksætterundersøgelser over siden 80'erne. Og det synes jeg er et interessant perspektiv, for det betyder, at er der flere ejere, er der større chancer for, at der bliver en vækstvirksomhed. Det vil sige, at det korrelerer med vækst. Samfundsvidenskabernes rolle er, det er nyt, at den er så klar som iværksætter, og den står for hurtig vækst, og vi ved alt for lidt, hvad det er, hvad det dækker over, og hvilket team det dækker over. Deltidsiværksætterne er veldig vigtige som indgang til at blive iværksætter i Norge og Sverige, men som sagt, det er lidt svært i Danmark. Så har vi konkluderet, at statistikken er simpelthen for dårlig til videnssamfundets organisering af videns. Fordi vi ikke får data på de partnerede virksomheder, og dem er der mange af blandt akademikere. Det vil sige, at Danmarks Statistik bliver ved med at have en forestilling om, at du laver en industri, du laver en virksomhed ude på den jyske hede, og så vokser den, og så har du større lokaler, og så bliver de, og det alt sammen foregår der. Ikke? Og det vi ser er, at især dem, der går på det internationale marked, de laver nye klubskydninger, især på det internationale. Vi ved alt for lidt om vækst,
som er et netværk, og vi anbefales af alle professionelle rådgivere. Og vi mener, det giver en særlig skævhed i forhold til akademikere, som kan håndtere komplekse organisationer. Vi må spørge det med at lede og ledes kompetence. Et er at lede en flok af folk med forskellige kompetencer. Noget andet er at lede forskellige selvstændige, med komplementære forskellige kompetencer, som du egentlig ikke har dagligt ledelsesansvar eller autoritet overfor, men du faktisk skal lede gennem motivation i stor grad. Ikke? Nogle af hverdagsselskaber, der har du autoritet, som du har inden for en stor organisation, men du har det ikke altid i den lille. Så ved vi ikke noget om dem, der er lukket, hvor mange af dem, der er lukket, fordi de er blevet solgt. Nogle af dem, vi havde fat i, som vi ville have interviewet inden for mobiltelefonforetagene, og som var vækstvirksomhed, de nåede knæme at blive solgt, inden vi fik fat i. Så sådan er det jo også, ikke? Og det var på grund af succes, ikke? Men hvad betyder det for kompetencekrav? Nu ved jeg godt, det her med at gennemgå undersøgelser med statistik, så det er jo virkelig møgkedeligt. Men jeg håber, at I har prøvet at se det der, sådan, hvad er kompetencen? Det ser ud til, at vi må lære at indgå i samarbejde med andre fagligheder, og det er vigtigt både i de innovative virksomheder, i organiseringen af entreprenørskab eller iværksætteri og innovation i samarbejde. Så det vil sige, at der er kæmpe potentiale, hvis vi lærer at sætte de forskellige kompetencer i spil til hinanden. Men der er vanskeligt at forstå og udnytte hinandens kompetencer, og det er vi også for dårlige til på højere læreanstalter at sætte det i spil, for det burde man jo lære det her. Altså, når jeg har været formand for det, der hedder VentureCup, som er sådan en forretningspænt konkurrence, og der er vældig mange team, fordi man laver nogle møder, hvor man prøver at matchmake, altså lave match mellem forskellige kompetencer og sætte handelshøjskolestuderende sammen med tekniske og naturvidenskabelige studerende. Og der kan man sige, prøver man det et par gange, så kan man det også senere, men der er jo vældig mange af os, der ikke har prøvet det i løbet af studiet. Men der er alt for stort potentiale, der er alt for mange ideer, der ikke er overbevist innovationer, og det er kæmpe potentiale til de her unge. Så tværfagligt samarbejde, I er on the track, og held og lykke med det. Ja. Der er tre punkter, når man prøver dem rigtigt. Har du nogensinde hørt nogle argumenter gode, eller lidt mindre gode, for at Danmark har så høje barriere for iværksætteri? Jeg kunne være de mindre gode. Okay. Ja. jeg synes, de mindre gode er, at man har meget, meget lidt forståelse i ministeriet. Der sidder dem, der har med det her at gøre, de kigger kun på Silicon Valley. Altså Silicon Valley er jo ikke repræsentativ for USA. Men de tror, at vi kan lave en klon af Silicon Valley, uden at lave de, hvad skal vi sige, mange barrierer, som er i Silicon Valley, og de mange investorer, der er i Silicon Valley. Så jeg synes, det er meget mærkeligt, at vi bliver ved med at køre rundt om nogle myter om, hvad der skal til for iværksætteri. Det er vigtigt. Jeg ved ikke, hvorfor man bliver ved med også at have den der vilde fordomme inden for arbejdsløshedskasser og inden for kommunerne og for selvstændige. Det vil sige, det med at få sociale rettigheder som selvstændige i Danmark er jo enormt svært. Altså arbejdsselskaber og ABS'er, der kan du være lønmodtager i egen virksomhed, så vil sige, der kan du få barsel, og du kan få sygdom forsikring. Ikke? Men arbejdsløshed kan du kun få, hvis du nedlægger helt, ikke? Altså hvis virksomheden lukker totalt. Ikke? Og det kan man også i de andre lande. Og det er jo sådan den der mistro, der hedder, snyder vi? Og jeg synes i Danmark, vi har en jantelov, der er gennemgribende med, at hver gang vi er noget med at have selvstændig virksomhed, så går vi ud fra for at prøve at snyde. Og det synes jeg er, altså, det er lidt overraskende, at det er så slemt. Og jeg oplever det ikke helt lige sådan i Norge og Sverige faktisk. Altså vi er Sverige, kontrol Sverige, altså de har jo masser af regler og alt muligt, ikke? Men jeg synes ikke, der er nogle gode argumenter. Jeg synes, det er mærkeligt, at man bliver ved med at tro, at vi bare skal kopiere noget fra Silicon Valley. Og derfor tror de også, at vi skal bare uddanne flere ingeniører. Men de snakker ikke matchmaking. De snakker heller ikke vilkår for samarbejde med venture capital eller business angels.
De snakker heller ikke bedre vilkår for at etablere aktieselskaber. Altså der går de baglås med øjeblikket. Så jeg synes, der er vældig mange barriere, som de på en eller anden måde fornægter. Og jeg tror, det hænger sammen med, at der sidder nogle økonomer, som i stort set aldrig har været i ministeriet eller en bank. Men altså, med systemet i Silicon Valley i virkeligheden, er baseret meget på, at der er nogen, der har haft en succes med en virksomhed, og som derfor har en teknisk kompetence, men også en ledelsesmæssig kompetence, og har været inde i spil med andre kompetencer for at køre virksomhed. Og det vil sige, at de næste investeringer, så lægger de vægt på. Altså, der er et interview med Silicon Valley i 92. Og interviewet blandt andet venturekapital om deres netværk. Og noget af det, de lagde vægt på, var jo, at de brugte jo deres netværk til at få etableret et ledelsesteam rundt om en idé. Altså rundt om teknikere, der kom med en idé. Og hvis du siger det til danske venturekapitalister, så kigger de på en og synes, du er åndssvagt. Altså meget mærkeligt. Det synes jeg er mærkeligt. At man ikke tænker i den der matchmaking. Det bedste eksempel, vi har haft på matchmaking i det samarbejde med DTU, jeg ved godt, det var et andet spørgsmål. Det er i og for sig et, hvor, som der er blevet meget reklame for, også i aviserne og i fjernsynet, en, der hedder Abeo, som er et patent på letbeton, som en professor på DTU har. Og hans søn er med i en gruppe af tre unge fyre, som ikke engang havde deres bachelor-eksamen, da de startede med at lave det til en virksomhed. Og nu er de i gang med at få venturekapital. De har faktisk fået relativt mange penge og er i gang med det. Og de kan nok dygtige. Men det er tre unge drenge fra Hattaskolen, som så siger, det der patent, der bare ligger i skuffen, nu kan vi bare til bolden, venner, ikke? Og køre løs. Og den der slags, det kommer op som de, det er jo de store overskrifter og sådan noget. Men basalt set mener jeg ikke, dem der sidder i erhvervs- og byggestyrelsen, som faktisk har med de her ting at gøre, de forstår det kæft af, hvad de får. Helt ærligt. Beklager. Hvis du har nogle gode argumenter, så hører jeg dem gerne. Ja. Det der venturekapital, hvad er det, du laver? Venturekapital, i Danmark er det jo opstået sådan, hvad skal man sige, fra bankerne, ikke? Og derfor har man meget bankfolk. Men grundideen i venturekapital er, at du går ind og investerer ikke mod, at folk sætter deres hus i pant, men du investerer i ideen. Og til gengæld, så vil du også have ejerskab i virksomheden, og så vil du regne med at sælge den efter nogle år og få penge igen på den måde. Og det vil sige, du investerer i nogen, men der er en stor risiko, så det er bestemt ikke hver eneste, der bliver til noget. Vel? Men det er et andet tankesæt i at investere i en idé, og i USA er det en investering i en idé, men samtidig med, at du kommer med et ledelsesteam og siger, jeg vil have ikke alene andel i det, jeg vil også have beslutninger over ledelsesteamet, så vi kan køre det her til en vækstvirksomhed hurtigt, og så kan vi lave en vækst, der får vores penge og betale og sørge for, at det bliver solgt til Microsoft, eller hvem det nu vil sælge til det store. Ikke? Nej, fordi det er en anden logik end banken. Problemet er, at i USA er den opstået af dem, der har haft store succeser og solgt virksomhederne. Herhjemme har den taget udgangspunkt i bankerne, og det er bankfolk, der sidder med det. I England er det også folk, der er tidligere iværksættere, og der har du også meget mere den der med, at du har faglig venturekapital, som går ind og som siger, at vi arbejder kun med biotek, for den sektor kender vi, og der kender vi de folk, og vi kan se, om det er vigtigt, og om det er godt, og de kan se den forskel og gøre en forskel, og så arbejder vi med dem. Men i Danmark er man sådan et lille land, og så har man altså taget udgangspunkt i bankerne, og jeg er hele tiden på kanten venturekapital. Hvis der sidder nogen her, så får jeg også til i morgen, fordi jeg synes, de er for bankorienterede. Det vil sige, de tænker meget mere som banker mod sikkerhed. Ikke? Altså, banker låner jo kun penge. Guldbundestil, ikke? Det der, ikke? Mens venturekapital, de siger, ideen er så god, den vil vi gerne være med til at oparbejde, og så får vi penge ud af den. Og det er en anden logik. Og business angels gør det samme. Ikke? Altså, det er private folk, der investerer i idéer. Og meget ofte gør de netværk sammen med andre og eventuelt sammen med business venturekapital. Men skal vi stadig ikke på sikkerhed, så får de andel i firmaet? Eller? Du får andel i firmaet, ja. Men sikkerheden er i firmaet, ja. Så de skal have ejerandel i firmaet. Og der sidder mange af dem, der er meget sådan teknologiske nyopstartere, de synes, at nogle af dem, vi har, er for grådige, og de vil hellere have dem fra England, de er ikke helt så grådige.
det er en lang diskussion, ikke? Altså, og noget er der rigtigt, noget er der ikke så. Altså, noget er der også det der med, at man ikke synes, at man vil aflevere. Det er min idé, ikke? Altså, det er godt 100% af min idé, men og det er det, der i vores teknologi hedder, vil du have 100% af 0 kroner, eller vil du have 20% af de 100 millioner, ikke? Altså, det er den diskussion, vi snakker om, ikke? Ja. Jeg har en kommentar, og så har jeg et spørgsmål. Ja. Tusind tak for rigtig mange, en masse god vokabular i forhold til de her ting her. Jeg synes, det var rigtig dejligt at få på plads det der med, at opfindelser ikke er innovation i sig selv. Og så kom jeg bare til at tænke på det danske ord for innovation, som lige pludselig nu forstår jeg, hvorfor det hedder det, som jo er venskibet. Det handler lidt sådan et søndfartsudtryk, hvor det er skibet, der har vildt tegnet. Det vidste jeg ikke. Det er jo så fordi det er ikke nok, at det bare bliver opfundet. Ja. Det skal også vildt sejle. Ja. Men lige præcis det der med vildt sejle, hvorfor, når man sejler, så vil man ikke nødvendigvis have mere og mere og mere vildt sejle. Man vil faktisk gerne finde en balance, og så er det der, hvor skibet det sejler skidt. Så hvorfor er der så meget fokus på vækst i forhold til den her innovation? Hvorfor skal vi blive større? Hvorfor kan vi ikke finde den der rigtige vind i sejlet og styre båden? Altså jeg synes, det er problematisk, at vi har væksthus, vi har væksthus, vi har vækst, det ene og det andet, og det er det eneste vækstfaktor i fjernsynet, og det handler om, at vi har flere bøsser, kan ikke være bedre bøsser eller anderledes bøsser, og der synes jeg faktisk, at den her vækst meget ofte næsten kan være et godt som en Du har fuldstændig ret, men altså, når vi snakker vækst hele tiden, så er det jo fordi, man snakker ansættelse og beskæftigelse, men man diskuterer samfundsøkonomi. Ikke? Hvad kan det bidrage til samfundsøkonomien? Og derfor er jo økonomerne vældig, vældig opsat på, at det der vækstbegreb, det kommer ind hele tiden. Hvis du snakker med de folk, der har mindre virksomheder, så snakker de ikke vækst. De snakker god ved designen, og nogle af dem siger overhovedet, at vi skal ikke vokse for hurtigt, fordi vi skal have styr på det. Og de er ikke de der helt vilde vækstfantasier, fordi de siger, at det er jo dræbende. Mm. Og hvis vi vokser for hurtigt, så har vi ikke styr på, hvem vi får ind, og det kan give enormt mange problemer. Så du har fuldstændig ret, at virksomhederne snakker ikke vækst på den måde. Men jeg skulle ikke sige, at det gør økonomer. Ja, og nogle af dem der, som vi interviewede, som havde stor vækst, ikke? Der foregik jo en del af det i Pakistan, og noget af det i Ukraine, og ja, ikke? Altså, der sidder udviklerne, ikke? Der sidder de der IT-udviklere. Dem køber man jo ikke den vej fra, ikke? Altså, fordi de er for dyre herhjemme nu, ikke? Så laver man nogle andre ting på den måde, ikke? Jeg er fuldstændig enig med dig i det der hysteriske vækstparadigme, men hvad skal man sige, i den nuværende økonomiske krise, så er vi jo vældig interesseret i vækst, og vi er også interesseret i flere beskæftigelse. Men hvis nu innovationen er radikalt, som du snakker om, ja. Så kommer væksten også, altså i stedet for... Den kommer, hvis den bliver organiseret ordentligt, ja. Og den kommer i Danmark, hvis den bliver organiseret på den rigtige måde. Hvis den bliver organiseret på væksten, ja. Så kommer øjeblikket ind i innovationen. Nej, men der er jo noget af, der bliver solgt til udlandet, ikke? Jo. Fordi det så ikke bliver støttet herhjemme. Jeg har også set nogle af de der gode fotonikfolk, altså som er noget med optik og sådan noget. De tager jo til USA, fordi de synes, der er for mange barrierer herinde. Og det er jo ærgerligt, synes jeg. Ja. Ja, det er også det om, hvordan du definerer vækst. Det er, altså om du gør det fra den samfundsøkonomiske side med, at du skal have så mange ansatte. Eller hvis du ikke har begrebet med knopskydning inde i dit vækstbegreb, så registrerer du aldrig den vækst. Og så er der jo faktisk stadigvæk vækst, selvom du laver flere forskellige bedre pølser og forskellige arter pølser. Det er en form for vækst, som bare aldrig bliver registreret. Det bliver ikke registreret, ja. Altså, det er til med de her netværk, og de her mange forskellige spin-offs og forskellige samarbejde med virksomheder, det bliver ikke registreret som vækst. Altså. Og økonomerne siger, det er også irriterende, kan de ikke bare føre sig over, ikke at gøre det der? Hvad med at prøve at tilpasse statistikken til virkeligheden, i stedet for at tro, at du kan gøre det omvendt? Jeg ved ikke, hvem der er først. Ja. Ja, det
det her snakker om, det her med organisationsformer og netværkbaserede virksomheder, bare kom til at tænke på, nogle sådan her undersøgelser eller studier, som prøver at kigge på og sammenligne iværksætteri, lovlig iværksætteri med kriminelt netværkbaserede virksomheder, og hvordan den slags kan vækste. Jeg vil meget gerne lave sådan en undersøgelse. Nu den her, den tog udgangspunkt i registerdata, og så en survey, hvor vi havde det her med om, hvor mange de arbejder sammen med andre, og hvor mange forskellige, og hvor højt det var teambaseret, ikke? Og halvdelen var teambaseret startup. Men vi har ikke en undersøgelse, der prøver at se på omfang. Men så hedder der noget internationalt? Nej, fordi et af problemerne er, at når man gør de store undersøgelser, så tager du gennemgående, fordi de laver økonomer, og de tager udgangspunkt i statistikken, så er det for dårligt. Men jeg synes, det er nødvendigt, og vi faktisk, altså jeg ved, at AC er i dialog med Danmarks Statistik over for at lave op på deres registreringer, så at vi kunne få flere af de der oplysninger ind, fordi man kan sige, noget af det, vi finder, er jo, at der ligger nogle interessante ting der, som statistikken ikke fanger, og som de burde fange, hvis det er, de skal arbejde med. Men det bliver ikke mig. Ja. Det gør det ikke. Jeg ved 20%. Jeg er gammel, jeg er bare ude. Jeg er gammel. Nå, flat til en kommentar, det er jo det, vi også får se på, når man siger vækst mange gange, det er, at det fremtiden viser os, at det, vi skal ind og formulere formålet, og så kommer væksten af sig selv. Og det, man bliver fokuseret rigtig meget på her og stadigvæk, det er, hvor meget profil giver det. Og hvis nu ser, lad os tage et eksempel, som jeg ser i øjeblikket, ting som SAS, der har et kæmpe brandingsproblem i øjeblikket. Eller tage som Danske Bank, der lige er kommet ud med noget nu med deres brandingsproblem. De kan ikke formulere, hvad er det, de gør for kunderne. Og det er det, at man som vækstvirksomhed og iværksætter skal sige, tænk allerførst, det er, hvad er formålet med det produkt igen? Hvad er det for et behov, jeg løser? Det er sådan, vi skal tænke til, hvad hele tiden vil vi have tue ørerne fulde altid, hvor meget profit giver. Profiten kommer altså bag, hvis man gør det, der kan formulere formålet. Jeg vil sige, du tager to eksempler, som måske begge to har et organiseringsproblem, ikke? Og ledelsesproblem, ikke? Og har haft det i mange år, ikke? Altså, der er jo mange ting, der burde have været ordentligt tidligere i SAS, ikke? Altså sådan, ja, det er det. Nu er det bare sådan, at vi kan tage sig. Men de har begge to brug for at have en entreprenør kultur indenfor, ikke? Altså, når jeg snakker foretrækker ud af entreprenørship frem for iværksætteri, så er det fordi, jeg synes, entreprenørship er bredere, det vil sige, det er også evnen til at kunne sætte nye projekter i gang inden for en organisation. Så den tager jeg med, ikke? Jeg synes, evnen til at starte nye ting og få gennemført dem. Også både inden for organisationer og i samarbejde med andre, og som en selvstændig startup. Det er alt sammen vigtigt, og det er alt sammen vigtigt for mig. Jeg havde en. Det er med. Ja. Ja. Jeg havde også spørgsmålet på, der er barriere nu om gang med at iværksætte sig. En af de største, det er finansiering. Og finansiering af nye iværksætteri for tiden er meget vanskelig, fordi banken er meget uvillig. Ja. Ser du nogle muligheder for, at man kunne lave noget lovgivning, der faktisk kunne nedbryde den barriere, vi har ved, at vores banksystem rent faktisk fungerer for forhold til det her område? Jeg vil sige, det der kom frem de sidste par dage om at prøve at lægge arm med bankerne, har jo vist, at bankerne er stærkere end regeringen, ikke? Altså, når de har kunnet få alle de der ting igennem med bankpakke 2. Jeg vil sige, at det har været taget op af bankerne i masser af sammenhæng, og det var grunden til, at man lavede de forskellige vækstpakker og forsøg på at lave noget offentligt finansieret vækstfinansiering. I vores undersøgelse der er cirka en tredjedel snakker om det med finansiering som en barriere. Men vældig mange af virksomhederne, de vil egentlig hellere i en periode prøve at finde ud af, kan vi kombinere med noget andet, kan vi have nogle ting, vi begynder at sælge, kan vi finansiere opstarten på en lidt anden måde, inden vi skal ud og have den helt store indsprøjtning. Men det er op ad bakke i øjeblikket. Det er forfærdeligt meget op ad bakke i øjeblikket. Altså den der kombination af at have
økonomisk krise, og så samtidig lægge barriere op for, at folk skaber deres eget job. Det er jo hul i hovedet, ikke? Altså, og den form for hul i hovedet kan jeg ikke forklare andet end, det må andre tage sig af. I'm sorry. Men der har været forsøg på at lægge arm med bankerne, og, og resultatet blev, at man lavede de der, nogle af de der forskellige seed money og seed funding af forskellige. Men det er langt fremad. Jeg tror, vi er, hvis de skal nå at have pause, så er det. Ja, det var en faktisk lidt. Det sidste spørgsmål, der fik det så. Jeg har lige en svar. Vi kigger meget på ressourcer. Vi mangler ressourcer. Men det var, at vi også kigge på, at det ord, der hedder resourcefulness. Ja. Og det er akademikerne. Ja. Og også de arbejdsløse, som ikke bliver sat i spil. Vi ved, at ansætter man en akademiker, så vokser virksomhedens omsætning mere end akademikernes løn. Det siger alle de der undersøgelser, vi har. Undskyld, jeg er afbrudt. Hvad er det, du vil lægge på? Ja, ja, det var bare det, jeg ville sige, at man skal ikke altid stige sådan lidt i mange nogle ressourcer. Nej. Jeg er helt enig, og jeg synes, det er det største spild at have veluddannede gående rundt, som ikke bliver sat i spil i virksomhederne. Det er fuldstændig sindssygt, at vi har råd til det. Ja. Og jeg er enig. Og så vil jeg rigtig gerne sige tusind tak, fordi du kom og oplyste os i høj grad, vil jeg sige. Tak for det. Jeg håber, det kan være. Okay, tak. Og vi finder ud af at dele, hvad det hedder, dine slides. Ja, den ligger på den computer nu. Ja. Ikke? Så den bare sætte den ud, altså. Det gør jeg. Jeg har en klar ideologi om, jeg har undervist i vidensdeling og vidensledelse, at jeg så også gør. 1. konceptudvikling, organisationsudvikling, men vores udgangspunkt er social eller bæredygtig innovation. Vi vil bede om at komme her i dag og fortælle jer om styring af innovationsprocesser. Vi skal fortælle jer noget om innovationsprocesser med fokus på social innovation, som er vores udgangspunkt. Men i stedet for at fortælle det, så tænker vi, at vi prøver det sammen. Så hvad er innovation? Det er et ret stort ord, men hvis man deler det op i mindre dele, normalt kigger folk på selve opfindelsesdelen af det, men det er også, at man starter fra et udgangspunkt, det vil være en virksomhed, i vores tilfælde et samfund, og at man til sidst har en adoption, altså en implementering i et givet system, samfundet, kunderne, en virksomhed. Man kan også sige, at der er forskellige måder at gennemgå en innovationsproces på. Nogle siger inspiration, ideation, implementation. Andre siger identify, insight, ideas og impact. En anden model er discover, dream, design, deliver. Det er alle sammen forskellige modeller for innovation fra forskellige store anerkendte virksomheder i verden, der arbejder med de her emner. Men ja, for at se, så sker innovationen i det krydspunkt, der er mellem et givet udgangspunkt, en ny opfindelse og en implementering i et givet system. Og hvad er social innovation så? For det første så er det socialt som næstekærlighed eller kærlighed, ikke socialt som Twitter. Det her, det handler ikke om at socialisere over et glas champagne. Det her, det handler om at lave social værdiskabelse og hjælpe andre mennesker, hjælpe sig selv, hjælpe sit samfund, hvad man nu tager udgangspunkt i og synes er en udfordring, man har lyst til at tage op. Men forskellen er lidt mere delt op på innovation og social innovation er, at udgangspunktet er ikke at sælge flere chokoladebarer og tjene flere penge til aktionærerne, som det er i mange virksomheder, og det er der ikke noget galt i, men vi arbejder som en social innovation, hvor udgangspunktet er social værdiskabelse. Det er selvfølgelig en gråzone, det kan det jo også være for mange virksomheder i deres udviklingsarbejde.
opfattelsesniveauet er generelt et mere åbent niveau, hvor det tit er den tekniske eller research and development afdeling i en virksomhed, der udvikler, når man taler innovationsarbejde. Så når man taler social innovation, så er det generelt en mere åben proces, hvor der er flere brugere og forskellige spillere ind over en mere tværfaglig proces og tværgående proces. Og i selve adoptionen, der er det stort set det samme. Det handler om, at der er nogen derude, der skal tage imod det, som man finder frem til, og sørge for, at det bliver implementeret ved, at de køber det, eller at de bruger det, eller at de medvirker i det. Ja. Måden, som vi deler innovationsprocessen op, er inspirere, eksplodere, fokusere, kvalificere og realisere. Og det er egentlig den proces, vi gerne vil tage jer igennem. Den kører i det, man kalder en double diamond. Først så åbner man op, bliver inspireret omkring et emne. Man eksploderer, får en masse idéer, brainstorming, værktøjer, forskellige ting. Man fokuserer, rammer et punkt, hvor man har fået nok ind, fokuserer og snæver det ind til, hvad man rent faktisk tænker sig at arbejde med. Ud fra det, så tager man så og åbner op igen på det emne og kvalificerer, finder alle de forskellige informationer, laver researcharbejde, sparer med folk osv. Og når frem til et punkt, hvor man igen har fået nok ind til, at man så kan køre det ud i en realisering. Og med det endelige produkt, man står med, eller den endelige model, eller hvad det nu er, koncept af en art. Ja, så for at bare gå i gang, så starter vi på det punkt, der hedder inspirer. Og for at vi kan gøre det bedst muligt, og vi kan, altså jeg er allerede tværfaglig, og jeg har jeres kompetencer stående på jeres navneskilt. Så jeg siger nu tre emner, og dem af jer, som synes, at de givne emner er interessante, stiller sig der i rummet, hvor jeg peger, når jeg siger emner. Så det allerførste, det vil være i midten. En udfordring, der hedder velfærdsstaten, gør ældre ensomme. Og i højre side har vi spild af fødevarer, som madspild generelt. Og i altså min venstre side har vi arbejdsløse akademikere. Så igen, velfærdsstaten gør ældre ensomme, spild af fødevarer og arbejdsløse akademikere. I har 2 minutter til at dele jer ind på de områder fra nu af. Jeg afbryder jer lige alle sammen en gang. Jeg synes, jeg kan høre, at alle har læst igennem den lagt papir, I har fået, og nået frem til den sidste sætning, som hedder udarbejde en fælles vision for bla bla bla, afhængig af, hvilken sætning I har. Nu deler jeg et postkort ud til hver gruppe, og på den, der skal I nedfælde en vision. Så en fælles vision, jeres fælles udgangspunkt for at løse det her problem. Så det er ikke idéerne endnu, det her det er en overordnet vision for at løse problemstillingen. Godt, og I har 4 minutter til det. Jeg afbryder jer lige igen. Hvis I ikke har lagt mærke til det, så det er en meget, meget komprimeret udgave af en innovationsproces. Så det skal gå lidt hurtigt, og det får trækket jer igennem det hele, og I har garanteret en nok, fælles nok vision til at arbejde videre herfra. Nu kommer det til at gå endnu hurtigere. Jeg vil bede jer alle sammen om at finde et bord og sætte jer ned med jeres grupper. Perfekt. Det har I 20 sekunder til. Jeg introducerer lige et værktøj, vi ofte bruger, så jeg ikke bruger at brage sådan igennem. Når jeg løfter min hånd sådan her, så vil jeg gerne have, at alle ser mig gøre det, gør det samme og lukker munden samtidig. Vil I se? Perfekt. Det gør jeg fremover, når jeg ser jer så opmærksomhed. I har nu 5 minutter til at finde 20 idéer til at løse jeres udfordringer ud fra den vision, I har, ud fra den udfordring, jeg får som udgangspunkt. I har 5 minutter til at finde 20 idéer fra nu. Og det skal også stå på postkorten. Det må I meget gerne skrive på de post-it notes, undskyld. Skriv på de post-it notes, vi har lagt ud for jeres store og gule lapper, eller hvad man kalder dem. 5 minutter, 20 idéer. Vi kan lige
sige tusind tak til jer alle sammen, fordi I bare kaster jer ud i det, og der er nogle af jer, som stiller jer med hovedet ind mod væggen, og står og råber bandenord, jeg ikke kan høre. I har 2 minutter til at vælge de 3 bedste idéer. Hvis I kun kan finde 2, I synes, er de bedste, så er det fint. Vi er jo alle de andre i stykker. Yes, tusind tak. Min partner Thor, han går rundt, og deres partner er som et firma. Min partner Thor går rundt og deler en template ud til jer. Vi har lavet den i en lidt lille format i dag, fordi vi har ikke rigtig noget budget. Den her template er meget simpel. I tager jeres idéer, og så placerer I dem der, hvor de passer ind. Nu skal jeg fortælle jer, hvordan de passer ind. Forstår jeg, at jeg har en kammerat, der godt kan lide action. Hvis I skulle købe en gave til ham, og I skulle finde ud af, hvad det skulle være. I den midterste, der vil I have den almindelige, stille og rolige idé, altså en DVD-samling af actionfilm. I nummer 2 herude vil I have et bungee jump for eksempel, og i den sidste herude kunne være sådan en tur i Europa, bankrøveri ned igennem alle de gode store byer. Så det, I skal gøre nu, det er, at I skal placere de idéer, I har valgt, alt efter, om I synes, de er ganske almindelige, stille og rolige, om I synes, de er lidt vilde, eller om I synes, de er helt vilde. Og det betyder ikke nødvendigvis det negative, lad det bare, fordi jeg ser banker ud, som eksempel. Så I skal... Er det det, du mener, så svært, at det kunne sætte bare agtigt? Er det det, du mener, så er det udfordringen? Det kunne godt være, at jeg kunne sætte min vilje, ja. Så der skal I placere den nu, og så efterfølgende skal I hive den ud i de andre retninger. Det vil sige, hvis den står i midten, så skal I også lave en version af den, som er meget mere stille og rolig, og en version, som er helt vild. Er det kun de 2, vi har valgt? Det er kun dem, I har valgt. Om det er 1, 2 eller 3, det er op til, hvor mange I har valgt i gruppen. Men jeg har 6 minutter til at gøre det her. Consultants i USA, Californien. Lidt for simpel udgave. Heroppe i solen, eller i selve visionen, der sætter I nu den af de idéer, som I synes er klart den bedste. Og gør den en lille smule konkret. Men ikke sindssygt meget, for I har kun 2 minutter. Du vælger bare den, I synes er bedst. Den, I synes er bedst. I skulle meget gerne nu have en idé op i solen, op i toppen, i visionen. Og I har nu den resterende tid, der er tilbage. Der er en anden oplægshold, der skal på, og vi kommer lidt for sent på. Så 4 minutter til at finde ud af, hvad er de vigtigste 5 skridt for, at jeres idé kan blive til virkelighed. Det her, det handler om realiseringen, realiserbarheden, implementeringen af det. Vi er i det sidste skridt i en proces. 4 minutter. Tusind tak alle sammen. Så blev vi pisket igennem derhjemme. Vi har nu været igennem et innovationsforløb. Vi mangler selvfølgelig lige at implementere det, men I har en plan for det. Vi startede med en udgangspunkt i, at vi skulle vælge nogle sociale udfordringer, vi synes var interessante. Finde ud af, hvordan de kunne løses med en fælles vision som udgangspunkt. Og vi nu endte med, at jeg har udvalgt en idé, og jeg har lavet en vej frem til at få den idé virkelig gjort. Så kan man diskutere, om det er de bedste idéer i verden osv. Jeg har ikke set dem, og det er gået lynende hurtigt. Jeg synes, at I skal efter den næste oplægsholder hænge dem op, så vi kan lave en slags gallery walk i pausen, der kommer, hvor I kan gå rundt og kigge på hinandens idéer, og måske snakke om, der er noget af det, der rent faktisk kunne være fedt at realisere. Ja. Tak.
og vi sender værktøjskassen igennem Benny. Det vil sige, at alle de værktøjer, vi har været igennem med en kort lille forklaring, så I selv kan bruge dem, hvis I synes om det, er jeres over mail. Tusind tak. Velkommen til. Tak. Ja, jeg er med til at introducere. Ja, ja, det skal jeg nok gøre. Tusind tak. Jamen faktisk en stor grund til, at jeg sagde, at den her dag, beskrivelsen af dagen, handlede om innovation og ikke om vækst. Fordi for mig er det lidt en kæphest, og jeg kom med en kommentar tidligere, for jeg synes, vækst er en klods om benet. Så for mig der var det super forfriskende at se, at der er nogen, der spekulerer i, at innovation som redskab er det, der skal være med til at sikre Danmarks fremtid. Det mener jeg helt seriøst. Vi har ikke, selvfølgelig væksten skal nok komme, men det er ikke der, man skal sætte ind. Ja, så det var sådan lige for at forklare det. Selvfølgelig så vil jeg også se, at det kan også komme, selvom der er stået længe. Så kan jeg have hentet lidt eller andet ærmet på det. Jamen, så vil jeg hellere prøve at tale lidt højere, fordi jeg prøver ikke særlig meget om at tale i mikrofonen, men det gør jeg gerne. Ja, men altså, jeg vil prøve at tale om kunst som innovationsredskab. Og det er egentlig ikke fordi, jeg er ikke selv kunstner. Jeg er kunsthistoriker uddannet, så det kan jeg jo også lige tage her. Men for mig, der er den kunstneriske proces, der er en hel masse interessant at hente der. Og det skal så ikke forstås som, at den kunstneriske proces kan afløse alle mulige andre processer, men mere bruges som et delredskab. Så det er det, jeg vil prøve at fortælle om, når jeg prøver at fortælle en poetisk historie om materialefokus, blød teknologi og hvordan kunstpraksis bliver til industriel innovation. Men som sagt, så har jeg en baggrund som kunsthistoriker, og så er jeg også interaktionsdesigner, og jeg er ikke uddannet designer, men det er ikke et beskyttet titel, og det er det, jeg gør i min dagligdag, så derfor så synes jeg, det er okay at kalde mig selv det. Jeg er en af de få, åbenbart, som er deltidsiværksætter, fordi jeg er også ansat som ekstern lektor på IT-universitetet, hvor jeg underviser i et fag, der hedder digital æstetik i teori og praksis, hvor de studerende skal lave projekter, og det er en hel designproces, de kommer igennem, og så får de læsset alt muligt teori, som både er meget filosofisk, men også meget konkret. Og så skal de komme ud med et projekt i den anden ende. Ja, superkort, CV her, den meget ultrakorte version. Men altså siden 2003, der har jeg været partner i den her virksomhed, som hedder Diffuse Design. Den har haft nogle forskellige konstellationer, men vi er lige blevet både til et holding og et APS. Så vi har to APS'er nu, og jeg er blevet koncernchef. Vi er stadigvæk kun to fastansatte, men det er jo fantastisk alligevel at være koncernchef. Det jeg skal fortælle om, det er, dels vil jeg gerne tage fat i det fokus, den specialisering, som vi har i virksomheden, som jo er blevet til i kraft af en lyst til nyskabelse, til en nysgerrighed og en insisteren på at gribe fat i nogle andre områder end de traditionelle områder. Derudover så vil jeg fortælle, vil jeg gerne gennem fire cases fortælle, hvordan vi selv har brugt innovation, men også hvordan vi egentlig har fundet ud af løbende igennem de her cases, at vi også egentlig kan fungere som innovationsrådgiver for virksomheder og dermed nå frem til at skabe en reel innovation i forhold til industrielt design. Men det her slide er bare for at illustrere nogle af de eller det kerneområde, som vi arbejder i. Jeg skrev før, at jeg var interaktionsdesigner, og det ved I jo nok, at det tit er nogen, der sidder med hjemmesider og sørger for, at interaktionen på hjemmesiderne er fordelagtig, så man kan finde frem til, hvad man har brug for osv. Den form for interaktion, jeg arbejder med, er ikke skærmbaseret. Så hvis jeg kan undgå at bruge en computerskærm i det endelige udtryk, så gør jeg det. Det vi i stedet for har fokuseret på, det er materialer og hvordan
teknologi kan blive en del af det endelige udtryk i materialer. Og som I kan se på billederne her, så har vi, så har vi gjort alt muligt fra at, at hækle med elektrisk, hvad hedder de, electroluminescent wires hedder de, til at, at arbejde med solceller, med beton, med glas, filt. Vi har filtet teknologi ind i stået og banket løs for at filte noget uld, men, men sammen med teknologi og alle mulige andre ting. Så det er sådan den værktøjskasse, vi har arbejdet i, og vigtigt for os er, at, det, at elektronik eller det digitale er, et, er en del af det endelige udtryk. Det er altså ikke kun et redskab, det er også en del af mediet. Ja, så det er sådan den legeplads, vi har leget i, og i starten var det meget baseret på, på sådan nogle kunstneriske elementer, som vi har lavet nogle danseperformance, og vi har lavet nogle udstillinger, hvor jeg vil nævne en af udstillingerne som eksempel. Men det har været meget sådan i den, i den kunstneriske genre til at starte med. Men det, der egentlig gjorde sig gældende, også da vi arbejdede inden for den her kunstneriske praksis, var, at, at altså dels så har jeg svært ved at kalde mig selv kunstner, fordi når man nu er kunsthistoriker og uddannelse, så, så synes man ikke rigtigt, at man kan tillade sig at kalde sig selv for kunstner. Fordi så skal man jo lige pludselig være objekt for sin egen videnskabelige undersøgelse, og det duer ikke. Så, så derfor så vil jeg sige, at, at jo, vi har en kunstnerisk praksis, men vi har hele tiden haft den her designmæssige tilgang ind over. Så derfor så har vi egentlig konstant prøvet at balancere imellem den rene kunstneriske praksis og så den der meget brugerdrevne, meget designorienterede løsning, som også er som har været rigtig hipt i, i mange år, at alt design skal ligesom komme fra hvordan brugere de benytter en ting. Den kunstneriske praksis i den rene form er, kunne man sige, at det var den her kunstner, som er geni, der sidder for sig selv på et lille loft og udtænker smarte idéer, og det kommer først ud i verden, når kunstneren er færdig med at udtænke alle de her idéer. Så der er ikke nogen brugere eller modtagere, der kommer ind over i den der skabelsesproces. Det er den ene ekstrem. Den anden ekstrem kunne så være det her brugerdrevet, hvor alt bliver lagt ud til brugerne, og alle løsninger, de kommer der. Og der kan man så sige, at ingen af de to ekstremer synes vi er særlig frugtbare. Den ene, så lukker man sig om sig selv, og man holder sin idé for sig selv, og vi har lige hørt et tidligere foredrag, som i den grad opfordrede os til at komme ud med idéen. I den anden ende, der ligger den her borddrevet design, som jeg synes er forfejlet, og undskyld, hvis jeg træder nogen over tæerne i den sammenhæng. Det er ikke fordi, at det er dårligt at have borddrevet design, men problemet, i hvert fald det problem, som jeg står med, det er, at brugerne er simpelthen for dumme, og det er ikke for at sige, at de er dumme mennesker eller noget som helst, men det er jo mig, der er eksperten på det område, jeg sidder med. Min bruger kender ikke det område godt nok, så hvis det er brugeren, der driver designprocessen, så finder jeg en laveste fællesnævner. Så derfor er ekspertviden mig og mit netværk, som har udviklet en ekspertviden inden for det her område, er super centralt. Så det, vi egentlig hele tiden har gjort, selv da vi lavede kunstneriske projekter, var at prøve at finde os selv et eller andet sted på denne her linje imellem, og egentlig altid trække på den kunstneriske praksis, og altid trække på den designmæssige praksis, hvor man også har en bruger med i tanken. Så det, som vi er endt op med at gøre i vores virksomhed, det er sådan set at prøve at falde ind i de her forskellige kategorier i forhold til vores samarbejde med virksomheder og andre aktører. Og vi har så, hvis man starter med noget rådgivning, så kan man sige, at det vi kommer med handler meget om at gå ind og se på, hvad er det for en kunde vi har, hvad er deres kompetencer, hvordan kan vi med tanken omkring teknologi ændre de her kompetencer, hvordan kan vi lave spin-off strategier på det, de arbejder med. Så for os handler det meget om at lave spin-off strategier i samarbejde med vores kunde. Så
så kan man sige, at den rådgivning, den kan man godt bare sige, jamen vi laver rådgivning, vi laver nogle workshops osv., og så kan man slutte processen der med et eller andet katalog af muligheder. Man kan også vælge at gå videre i en form for projektudvikling og finde ud af, hvordan kunne man så vælge en af de her idéer eller flere af dem og gå mere i dybden og finde frem til, hvad kunne være interessant for lige præcis den virksomhed. Og så kan man så også vælge at stoppe processen der, men man kan også vælge at tage os med hele vejen og så arbejde mere med designforslag. Og de fire cases, som jeg lige vil prøve at tage fat i nu, de er alle sammen cases, hvor vi egentlig er gået hele vejen fra at være rådgiver i starten til at implementere, lave et designforslag. Og jeg vil sige, at den første case, og måske til dels også den næste case, der var vi ikke selv klar over, at vi gjorde de her ting. Det er selvfølgelig i bagklogskabens soleklare lys, at vi har fundet ud af, at det var den strategi, vi brugte. Men til at starte med, så er man jo nødt til bare at afprøve, uden egentlig at vide, hvad man gør, som hun også snakkede om med det, i forhold til den her radikale innovation. Vi aner ikke, hvad vi gør, men hvis vi ikke gør det, så kommer vi ingen vegne, hvis vi ikke prøver at gøre det. Så vi har været med træsko på, uden at vide, hvad vi gjorde, men det lykkedes alligevel. Så den første case, jeg vil tage fat i, var Karen Blixen Museet, som I måske kender, og I kender det måske som et sted, hvor især det, vi i gamle dage kaldte for hattedamer, de kommer på besøg. Så folk, mange kvinder plus 60, måske plus 70 efterhånden, som er interesseret i Karen Blixen, og mange af dem kommer måske også nord fra København osv. Så masse fordomme omkring det her publikum til Karen Blixen Museet. Karen Blixen Museet synes selv, det var problematisk, at de ikke havde et bredere vifte af publikum. Og de kunne egentlig godt tænke sig at arbejde mere med noget omkring digital teknologi, og derfor blev vi så spurgt, om ikke vi kunne forestille os, at vi kunne lave et eller andet til museet. Og til at starte med i den her rådgivningsfase, hvor vi egentlig prøvede at brede ud, hvad for nogle muligheder er der? Hvordan arbejder man med digital teknologi og en bred kamp i museumsverdenen? Altså udgangspunktet var, at de havde nogle leftovers fra en gammel udstilling med sådan nogle bukke med lærred på og nogle projektorer og sådan noget. Om vi ikke kunne bare gøre noget med det? Jo, det kunne vi godt, men nej, det kan vi ikke, for så må I spørge nogle andre. Så for os handlede det mere om at ligesom ryste posen og sige, jamen alle de her muligheder er til stede. Hvis vi indgår i et samarbejde med jer, så vil vi egentlig gerne tage udgangspunkt i stedet, tage udgangspunkt i Karen Blixen, tage udgangspunkt i, hvem hun er, hvad hun kan, hvad hun stod for, og så prøve at skabe på baggrund af det. Det, der så skete, var, at vi kom med i det her projektstartsfase, hvor vi lavede en projektbeskrivelse og søgte penge osv., og fik penge, så gik vi videre til at implementere det her projekt, som så handlede om at tolke på, hvem er Karen Blixen, eller hvad er det egentlig, hun stod for. Og noget af det, hun jo så stod for, det var at repræsentere sig selv som historiefortælleren. Hun er jo forfatter og ikke historiefortæller. Det var hun også, men det hun ligesom står tilbage som, det er jo forfatter. Forskellen mellem en forfatter og en historiefortæller er jo, at forfatteren er det skrevne ord, historiefortælleren er den orale fortælling, som hele tiden udvikler sig og som faktisk er interaktiv. Så det jeg står og gør lige nu, jeg har sagt noget af de her ting før, men fordi rammen er anderledes, fordi I er anderledes, fordi Benny har skrevet en fantastisk plan for dagen, så genfortæller jeg min historie. Det er den samme historie, men den er helt anderledes alligevel. Og det er jo så det, der ligger i den orale fortælling, at den er den samme, men alligevel anderledes, fordi jeg har en interaktion med jer, jeg har en interaktion med de ting, der er sket tidligere i dag, så vi har fået en fælles forståelse, og den forholder jeg mig til. Så det var den tankegang, vi gerne ville forsøge at få inkorporeret i projektet her. Altså historiefortælleren, men på baggrund af det skrevne ord. Så vi brugte en af Karen Blixens noveller, og så
hvad hedder det, delte vi den op. Vi delte den op i en hel masse små eller temaer, og så lavede vi en kæmpestor bog, som er på billedet herovre, som var 2 meter i opslag og 1,5 meter høj, og man skulle altså være 2 til at bladre i bogen. Og hver side i bogen havde sit eget tema, og der var bogstaver, der kom frem som lysende bogstaver. I kan se jer skygger for det her Rosalbas lille slot, hvor der er en projektion ovenpå, men nedenunder er der lys, selvom jeg skygger, og det er fordi, der var lys implementeret inde i siderne. Der står Vinteraften her, som var lavet af termokromisk blæk, som dukkede langsomt op. Og så var der nogle projektioner ovenpå, som skiftede, og der var en, nogle citater, der blev læst højt. Og det var, hver side havde sit eget tema, og indholdet var egentlig altid det samme, men rækkefølgen var altid forskellig, alt efter hvad for en bruger, der var til stede. Og dermed arbejdede vi med Karen Bliksen historiefortæller, som hun gerne selv ville arbejde med. Og det, der ligger grundlæggende for mange af hendes noveller, er, at hun fortæller om en historiefortæller, der fortæller om en historiefortæller, der fortæller om en historiefortæller. Så hun laver selv hele den her indvikling i, hvad er historiefortælleren som ikonisk objekt. Og der kunne vi så bruge interaktiv teknologi til at understøtte den måde at tænke på. Formålet var at åbne op til et andet publikum i forhold til Karen Bliksen Museet, og det gjorde vi i hvert fald i de 4 måneder, hvor udstillingen var der. Så kunne man sige, så kunne vi have håbet på at fortsat et samarbejde, og det gjorde vi så ikke. Men tanken var hele tiden med øje for deres problemstilling, netop at åbne op, og ikke så meget for kun at lave et kunstprojekt som sådan. Den næste case, som jeg vil fremhæve, er vores samarbejde med en virksomhed, som hedder Forstår Runer, som er en broderivirksomhed fra Schweiz. Den her broderivirksomhed har været så fremsynet, så de har tænkt, at for dem var det nødvendigt at ansætte en person, der kunne undersøge, hvad skal vi gøre med den her skrantende industri, fordi broderi bliver lavet i Kina, og de kan faktisk sidde og håndbrodere lige så billigt, som det bliver gjort på deres kæmpe store maskiner, hvilket jo er et stort problem. Så hvordan kan man bevare en industri i Europa? Hvordan kan man sikre en nytænkning ind i det her univers af broderi, som måske nok er en sidebeskæftigelse, men ellers, hvad skal man sige, det udefra set kan det være en ligegyldig industri, men ikke desto mindre, så er de fleste af de kvinder, der er til stede her, har sikkert blonder på deres, eller broderi på deres undertøj, så det er faktisk en ret stor industri. Og hvis den går ned, så er det mange arbejdspladser, det går ud over. Min umiddelbare holdning var, hvad skal jeg bruge broderi til, men rent faktisk så gik jeg fra og synes, at broderi var gammeldags og kedeligt, til at finde ud af, at det er simpelthen det mest tjekkede topmoderne, man kan beskæftige sig med. Jeg skal nok fortælle jer, hvorfor. Den her person, som blev ansat i virksomheden, begyndte så at kigge sig omkring for at finde ud af, hvordan kan man gentænke broderiet. Og han fandt frem til 2 forskellige måder. Den ene har han ikke arbejdet sammen med os, men jeg vil fortælle den alligevel. Det er, at broderiet kan bruges til, han har simpelthen lavet en undervirksomhed, der broderer håndbremser til cykler i carbonfiber. Og det er fordi broderimaskiner i modsætning til, hvis man nu bruger en væv, så er trådene, de ligger som på kryds og tværs af hinanden. Og den teknik har man brugt i et stykke tid til at lave alle mulige dele til jetmotorer og så videre i carbonfibre, som man så støber i noget meget hårdt plast bagefter. Det bliver super stærkt og meget let. Men hvis man bruger den vævede teknik, så ligger man en masse af de her vævede stykker stof oven på hinanden på forskellige måder, og så klipper man en masse af, og der er en masse spild. Broderiteknikken kan lave en præcis
outline af sådan en håndbremser. Den kan også finde ud af, hvor ligger styrken i håndbremseren henne, hvor har vi brug for, at der er ekstra styrke i håndbremseren. Så kan trådene blive lagt på en præcis måde, så man opnår maksimal styrke. Det eneste spild, der er her, hvis I nu forestiller jer sådan en 30 meter lang maskine med tusindvis af nåle, som broderer samtidig, som laver, ja, jeg ved ikke, hvor mange de laver, 10.000 håndbremser på én gang. Og det eneste spild, der er, det er trådene fra den ene håndbremser til den anden. Fra at have et kæmpe stort stykke stof, som man klipper ud og lægger oven på hinanden osv. Styrken er der også. Så det er sådan den ene retning, som er super og sexet, synes jeg, i forhold til broderi. Den anden, som er endnu mere sexet, er den her med, at broderi faktisk kan være elektrisk ledende. Og det er så her, hvor vi kom ind i billedet og begyndte at samarbejde for at finde ud af, hvad kan man bruge elektrisk ledende broderi til. Og det første projekt, vi lavede sammen med dem, som var sådan lidt en testballon, som også var mere kunstnerisk, end det var industrielt, det var den her klimakjole, som vi lavede til topmødet i 2009, det her, hvad hedder det, COP15-møde, hvor vi lavede en kjole, som kunne måle CO2-indholdet i luften, og så blev det CO2-indhold omsat til et lysmønster på kjolen. Der var rigtig mange agendaer i den her kjole, fordi dels så var der hele den her historiefortælling omkring miljøet, og det var meget vigtigt for os ikke at have en løftet pegefinger, men at fortælle, jamen CO2, det påvirker os, det påvirker hele verden, så når der var et højt CO2, eller et lavt CO2-niveau, så pulserede kjolens lys meget langsomt, som om det er let at trække vejret. Når det blev mere højt, så begyndte den sådan at pulsere lidt mere, og hvis det var meget højt, så blev det meget hektisk og næsten sådan irregulær, ligesom hvis man ikke kan få vejret. Så det var den ene agenda. Den anden agenda, som var meget stærk, var at finde ud af, hvordan man kunne bruge det her elektrisk ledende broderi. Og det her, det er et stykke broderi fra den originale kjole. Og det her, det er ledningen. Der er ikke nogen ledninger i kjolen. Det er det her, det er igennem. Jeg kan godt lige sende dem rundt, så kan I se, hvordan ledninger kan se ud. Så det var en anden stærk agenda i den her. Og det var så egentlig vores bevis på, at man kan egentlig nytænke noget her i den her broderiverden. Lad os gå i gang med at lave et mere langsigtet samarbejde, et mere langsigtet projekt, som også kan blive til en helt ny produktlinje for den her broderivirksomhed. Så en anden, der var lige et ekstra billede her, bare for at vise et nærbillede, hvor man kan se broderiet og også, hvordan elektronikken har vi også arbejdet med i anden version af kjolen, hvor vi arbejder med elektronikken som smykke, frem for at det bare er elektronik. Så hvorfor ikke vise det, der er nødvendigt frem? Men det, som vi så har fokuseret på sammen med Forsteroner, da vi gik videre i en decideret designproces, har været at gå ind og kigge på, hvad er det for nogle kvaliteter, hvad er det for nogle håndværksmæssige kvaliteter, der ligger i broderiet. Der ligger dels det, jeg snakkede om før med håndbremserne, at man kan placere det uhyre præcist. Man tegner en tegning på en computer, og så gør maskinerne det, man har tegnet. Så man kan optimere præcis, man kan også gøre det dekorativt, og man kan undgå spild. Så det er den ene ting. Den anden ting, det er, at paljetter, som jo også er en teknologi, som mange vil måske synes er en totalt ligegyldig teknologi. Hvorfor skal vi have paljetter? Det er et eller andet for at gå og flashe. Men hvad nu, hvis man siger, jamen de paljetter, kunne man ikke gøre dem til solceller? Og det er så igen respekt for det håndværk, de har, som er langt og traditionsbunden, men samtidig tænke over, hvordan kan man udnytte den teknologi til noget, som er mere anvendeligt og nytænkende i forhold til, hvad der ellers er på banen. Og derfor så udviklede vi så sammen med dem over Universitetet i Schweiz, sådan nogle solceller. Jeg har også taget det er den første udgave, den anden udgave med her. Så ja,
det er så den udvikling, vi er stadigvæk i gang med at arbejde på, hvordan, altså der er jo en hel masse optimeringsprocesser, der skulle i gang fra første udgave her, som jeg har, altså jeg har syet alle de der solceller på i hånden, og brugt, jeg ved ikke, timevis, og det hele var håndlavet, altså jeg kan ikke huske, hvor meget det har taget, men helt ekstremt meget. Og så ligesom tage det næste skridt og kunne lave det til et reelt produkt. Og den proces, den er vi så i gang med fortsat i forhold til, at det her det er nummer to prototype, som kom på banen, som vi også har nogle billeder af her. Og det vi gør nu, det er at arbejde på en produktionsparat prototype, som hvor vi arbejder sammen med en taskedesigner, som kan formå at lave alle detaljer super lækre, fordi tasken kommer til at koste omkring 40.000, så derfor er den også nødt til at være super lækre. Man kan ikke gå på kompromis. Alle detaljer skal være i orden, så vi er ved at lave detaljdesignet huller til lynlåsen, og lige nu sidder jeg også noget med at vælge metal til fødderne på tasken, som nu bare er en standard, men de skal jo også være specielt designet, fordi når man skal tage så mange penge for en taske, og det er fordi, den er skid, altså, det er ikke fordi, vi gerne vil tjene en masse penge, det er simpelthen fordi, den er så dyr i produktion, men det er nødt til at være i orden. Man kan ikke lave et halvgodt produkt, og så sælge det til 40.000. Ja, det er det. Det kommer jeg til. fordi der bliver genereret en noget strøm via den her taske, og hvad skal man bruge den strøm til? Det helt oplagte er selvfølgelig at oplade sin mobiltelefon, hvilket man kan gøre on the fly. Og den anden ting er at putte strøm i tasken. Jeg ved ikke om nogen der kan slukke lyset. Jeg kan også godt lige sende den rundt, hvis I bare kan sådan lige kigge sammen. Ja, fordi det her strøm skulle bruges til et eller andet, men det er så også et sted, hvor vi egentlig gik den her virksomhed på klingen, fordi egentlig så kunne vi bare have lagt nogle små LED-lys nede i bunden og tænkt, det var fint, så var der lys i tasken. Men vi vil gerne arbejde med lyset som overflade, så vi spurgte dem, kan I ikke brodere med optiske fibre? Og det havde de aldrig prøvet før, så der startede vi helt fra bunden i forhold til at sige, jamen brodere med optiske fibre, og så kan vi putte, altså det er jo det samme fibre, som man bruger til internettet, her der er de bare, de er blevet maltrakteret, så de er sidestrålende, så normalt så vil man gerne have lyset, der kommer ud i den ene ende, det kommer fuldstændig uforstyrret ud i den anden ende, men vi vil gerne have, at lyset kunne sprede sig, så derfor er de blevet behandlet på en måde, så de bliver krakeleret, alle de her fibre. På den måde så gør vi det så mere til sådan en slags lille treasure box indeni, og nu når der er så meget lys, så er lyset dekoration, men hvis man står foran sin hoveddør mørk aften, så kan man faktisk se, hvad der er i tasken. Så det har også en funktion i sig. Ja. Så bare lige for at gøre prale lidt, det må man gerne en gang imellem, ikke? Så mødte vi prinsesse Mary, hvor hun først blev forklaret om et andet projekt, og så da jeg tog tasken frem, så tog hun et skridt frem, og så fik hun bare store øjne, og så tog hun ud af hånden på mig og op på skulderen, og så stod hele borgen af fotografer klar, så vi fik en dejlig græs for hjemme her. Det var altid godt. Man kan sige, at vores samarbejde med Forrester Rune, den her broderivirksomhed, det fortsætter også i det her, selvom vi så har skrevet samarbejde med Intex. Og det er simpelthen fordi den her teknologi med broderiet og det her, altså bare lige for at vise jer, at det de broderer med, det er sådan noget, det er sådan noget helt almindeligt tråd her. Eller det er sølvlegeret negler, men det føles som helt almindeligt tråd. Den teknologi, vi ser, der er så mange potentialer i det. Så derfor er de også med i det her samarbejde, men de er egentlig i det her projekt mere en underleverandør, hvor dem, vi samarbejder med her, er en tekstilvirksomhed fra Italien, som har en masse super seje kompetencer inden for
tekniske tekstiler. Men Ricardo, som han hedder, er ingeniør med stort I, og det, der, det han laver, er super grimt. Det kan en masse smarte ting, men det er virkelig, virkelig grimt. Og det gør jo, altså han gider ikke at anvende noget, der er grimt. Vi har været så heldige at møde og starte det her samarbejde med ham, og kan drage nytte af alle de kompetencer, han har. Og resultatet er så, at vi har lavet et lydfordel sammen. Og det her det er den første computer mockup vi lavede af lydgardinen, og det her det er sådan som det ser ud, hvor det lige indtil på lørdag hænger i Eindhoven på en udstilling, hvor de her cirkler, jeg har faktisk også en cirkel med, jeg har så ikke en af dem med lyd, men jeg har en af dem med lys. De her cirkler er så hårdt spændt op, og det gør, at de højtalerne, det er de fire, der sidder her. Når de bliver spændt fast på tekstilet, og de begynder at spille, så er det faktisk vibrationerne i tekstilet, der giver lyden, ligesom et trommeskind. Så højtalerne i sig selv siger ikke nogen lyd, hvis de hænger i luften. Men hvis man lægger dem på bordet, så er det vibrationerne i bordet, der giver lyden. Og det er så det samme, der gør sig gældende her. Man kan sige, at det her det er en nummer 2 prototype. Vi har lavet en hel masse test i starten, og på baggrund af det skal vi så lave en nummer 3, som er mere produktionsparat. Den her er udstillingsparat, men der er en hel masse ting, der skal løses endnu, før det kan blive sat i rigtig produktion. Og det er så den næste fase i det. Og for os der er der utrolig meget potentiale i det her gardin, fordi teknikken er, at med almindelige stålvejer fra en gardinstang oppe i toppen, eller sådan en skinne, hvor der ligger elektronik, der kommer almindelige stålvejer ned til cirklerne, hvor der så sidder sådan en lille metalklemme, som man kan skrue sammen, eller hvor man kan skrue cirklerne sammen. Og så fortsætter det bare i det system, man nu selv har lyst til. Man kan simpelthen selv bestemme til en vis grad, hvordan de her elementer skal ligge eller skal hænge. Så længe man sørger for, at der er en... Skal jeg se, jeg har ikke et nærbillede. Nå. Men så længe man sørger for, at der er en elektrisk forbindelse, hvis I kan se, så er der nogle af dem, som kun har en linje igennem sig her. Der er nogen, der laver sådan en L-form. Og det er så måde, man egentlig kan styre sin elektricitet på. Og vi har så lavet, i den her prototype, der har vi lavet højtalere, og vi har lavet lys. Det er bittesmå LED'er, der er lavet til at blive broderet på, så de er en del af den her broderingproces. Vi har også lavet en prototype på en brandalarm, hvor vi har, i stedet for at brandalarmen er noget, der hænger op i loftet, så er det noget, der også hænger på gardinet her, og det genopladet i batteri, der sidder i brandalarmen, bliver så hele tiden, hver gang gardinet er tændt, så bliver det opladet, og dermed er der en længere levetid på sådan en brandalarm. Vi arbejder også med at lave sensorer. Bevægelsessensor kan man også lave på samme måde med forskellige dioder, der dels udsender infrarøde stråler og modtager stråler igen. Og faktisk også nogle små duft, nogen der kan sprede duft. Der er utrolig mange muligheder i forhold til det her system, og det er så det, vi arbejder på. Vi har mulighed for at involvere rigtig mange brancher i det, så vi er meget forhåbningsfulde over for det her projekt. Jeg kan lige... ved jeg ikke, om I har ikke højtalere på her, vel? Kan jeg sætte den til, den højtaler der? Kan den sættes til, eller? Det kan den ikke. Det kan den ikke. Nej. Så. Nej, men så kan det være, at jeg bare... I kan sikkert ikke høre. Kan du stille? Nej, det kan ikke. Det er meget værre. Jeg kan også synge med, hvis det er. Ja. Nå, men ellers så kan I selv gå ind og kigge. Videoen ligger på vores hjemmeside. Og det er udelukket højtalerne, der så giver den her meget god lydkvalitet. Ja.
Så det var den tredje case igen, hvor vi er gået ind sammen med en virksomhed og arbejder med nogle spin-off-strategier i forhold til hans kernekompetence, som er at sælge for eksempel materialer til biler, som kan beskytte mod udefrakommende elektriske strømninger, som man ikke vil have ind. Altså, i alle biler ligger der faktisk sådan et skærm, afskærmningsmateriale på indersiden, som gør, at man blokker for signaler. Sygehus og alle mulige andre bruger sådan nogle materialer også. Det er egentlig det, der er kernekompetencen hos den her virksomhed, og der har vi så arbejdet med spin-off i den sammenhæng. Den sidste case, som jeg lige vil tage fat i, er en dansk lampeskærmsvirksomhed, som ligger i Randers. Man kan sige, at her der har vi været, det er os, der har kontaktet dem, fordi vi havde brug for at arbejde med en lampeskærm, fordi Forster Oma, den her broderivirksomhed i Schweiz, de har lavet et forskningsprojekt ud af det der med de optiske fibre, som vi bad dem om at gøre i starten. Og de har så bedt os om at lave en lampe, som er baseret på optiske fibre. Og vi har samtidig arbejdet meget med at frisætte lyset, fordi lys er ekstremt meget bundet op på pæreformen på lysstofrør. Selv når vi får LED-pærer, så vil vi gerne have, at de skal puttes ind i en pæreform, så vi kan forholde os til dem. I virkeligheden så er der så uendelig mange muligheder i forhold til lyset, og jeg vil sige, at det her er også en frisættelse af lyset. Så derfor så tænkte vi, hvad nu hvis man laver en lampe, hvor der ikke er nogen lyspærer, men at lampeskærmen er lyskilden. Og derfor så er vi så i samarbejde med den her lampeskærmsvirksomhed, som jo altid plejer at lave noget, der er tilbehør til lyset. Nu får vi så mulighed for at lave lyset selv, det er meget i en opstartsfase. Vi har igen kun lavet to prototyper og håber på at kunne bringe det et skridt videre. Så der laver vi så en lampe, som består af to skærme. Den yderste er af de her optiske fibre. Den inderste skærm har omkring 48 af sådan nogle broderede små LED'er, der lyser ind mod hinanden, så de skaber et rimelig kraftigt hvidt lys. Så kan man så skrue op og ned for henholdsvis det ene og det andet, det ene og det andet lys, og på den måde skabe nogle forskellige stemninger. Man kan sige, at den her lysteknik er ikke kraftig nok til, at det kan være læselampe for eksempel. Det er mere en lysskulptur, derfor har vi synes, det var nødvendigt at kombinere det med en anden lystype indeni. Men forhåbningen er selvfølgelig, at vi kan arbejde med den her spin-off-strategi sammen med KS Lampeskærme, og dermed få dem til at kunne gå en anden vej, end de ellers har gjort, og skabe lys lige pludselig, i stedet for kun tilbehør til lys. Ja, det tror jeg, det var de fire cases, som jeg gerne vise jer, og så kan man sige det måske mere til en pauseaktivitet, men jeg har bare taget den her med, hvor vi har lavet en lille samplebook, hvor man kan se de forskellige samples, og jeg vil også meget gerne demonstrere. Nu har jeg ikke, ved ikke om jeg synes, der var så meget tid. Det er også lettere at demonstrere, hvis alle kan komme op og stå omkring bordet, og det er lidt vanskeligt her, men jeg har i hvert fald forskellige ting med, som man kan se på i forhold til det. Men ligesom en afsluttende bemærkning, så kunne jeg godt tænke mig at ligesom sige, hvor jeg ser den her innovation ligge henne, fordi der er ingen tvivl om, at vi er fuld af gode idéer, og vi har fået, vi er kommet rigtig langt med dem. Men det er også nødvendigt at få folk med på banen, kan man sige. Og for ligesom at også snakke om, hvor vigtigt det er at få fat i humanister eller folk, som kan tænke lidt anderledes end kun det tekniske, så vil jeg bare fortælle jer om en lille anekdote, som handler om, at vi jo har arbejdet med de her solceller, og de skulle beskyttes. Og den har vi så beskyttet med sådan et eller andet. Jeg synes ikke, det er helt i top, det her plastiklag, der er udenpå. Og så var jeg i Hongkong, og så mødte jeg en fra Swarovski, som I sikkert kender, som laver krystaller.
Og så snakkede vi lidt sammen, og jeg tænkte, har I ikke en krystal, der måske kan bruges som, til at beskytte den her solcelle? Og det viste sig faktisk, at de havde en krystal, som var præcis samme størrelse. Så det ligner sådan næsten en ring. Og så prøvede vi at sende det her til vores teknikere på Universitetet i Schweiz og sige, hvad sker der med lyset, når vi putter sådan en krystal ovenpå? Fordi den er jo tyk, solcellen har brug for maksimalt lys, så hvis det her det blokker for meget, så kan vi jo ikke bruge det. Og så lavede de nogle analyser, og hvis jeg nu var fysiker, så vidste jeg det selvfølgelig godt ikke på forhånd, men det var jeg jo ikke. Så viste det sig faktisk, at ved at bruge en krystal ovenpå, så forbedres effektiviteten med 20%. og det er jo sådan noget, fordi jeg som en åndssvag designer, som ikke ved en skid om fysik, bare gerne vil have, at der skal være en pænere overflade eller en pænere beskyttelse af den her solcelle, hvor det så i virkeligheden viser sig, at det har en gavnlig virkning på effektiviteten. Og så kan man sætte noget i gang, ikke? Så de der skæve indfald, dem skal man bare tage med kyshånd. Ja, jeg tror det var... Vi lige kan have to hurtige spørgsmål, og så må vi henlægge det til pausen. Ja. Først så vil jeg sige, at det var en imponerende præsentation, virkelig fra et kreativt firma. Jeg har to små korte spørgsmål. Det første er, hvor mange er I egentlig omkring at skabe alt det her, og hvad er jeres baggrund? Og det andet spørgsmål, det er, hvad gør I for at sikre jeres intellektuelle ophavsret til alt det, I går og laver? Fordi det er jo egentlig noget af det, er jo reelt set formue her. Ja. Men til det første spørgsmål, så er vi to ejere i virksomheden. Jeg er jo så kunsthistoriker og baggrund, men har altid lavet praktiske ting. Og så er min partner i virksomheden, han er arkitekt. Og vi er så de faste, og så har vi jo altid forskellige samarbejdspartnere til projekterne. Dels har vi de her store virksomheder, og så har vi har en tekniker, som vi har faktisk et par teknikere, men en som vi bruger mere end andre. Så har vi samarbejdet med modedesignere, med tekstiler, lige nu vi har også en forretningsudvikler, som vi samarbejder med og har en i virksomhedspraktik lige nu, som er fra CBS og har journalistik som overbygning, så vi prøver ligesom at stykke det sammen, men vi har ikke en særlig stærk økonomi endnu, så vi har ikke haft mulighed for at ansætte folk på den måde, så det er nødt til at være på løs basis. Med hensyn til ophavsrettigheder, så har vi løst det ved, at Forrester Uno har en del ophavsrettigheder, og vi har eksklusive aftaler med dem, og nogle royalty-aftaler. Så har vi nogle NDA, altså Non-Disclosure Agreements, med de virksomheder, vi samarbejder med lige nu. Og vi forsøgte også at få patent på det her solcelleløsning, men det er en velkendt teknologi. Så hvis det var ligningen, vi kunne, og det er også noget, jeg synes, der er meget svært med patent. Hvis vi nu kunne finde en eller anden måde, man kunne ligne de her ting på, så kunne vi få patent på det. Fedt. Altså, hvor vil jeg også gerne finde ud af, hvad for noget lim, der er godt at bruge. Det var ikke muligt at få patent på den her løsning, fordi den er velkendt. Så det er, jeg synes, det er et stort problem, det med ophavsrettigheder. Man kan sige, at normalt er det jo sådan med design, at hvis man har offentliggjort det, at det er kommet ud i verden, jamen så kan man også, så kan andre ikke sætte patent på det, for eksempel. Og vi har heller ikke råd til hele tiden at lægge 60.000 kroner, hvor meget det koster for at lave patent. Så det er den måde, vi har forsøgt at komme omkring det med at lave særaftaler og så ellers offentliggøre, være de første, der kommer ud med det. Det er sådan, at det sidste nye med angående patenter og sådan noget, der siger at det nyeste fremtidsforskning, det er, at teknologi kommer til at bruge sig stærkt, hvis der så ikke noget på patentet, så er der aldrig noget eller nogen, der overlever. Den tankegang med på patenter,
det skal man faktisk lade være med at spille så meget. Altså bare lave sine timer på bagudvendigheden. Fordi i takt så kan jeg tage op til at overleve super gode i vand, og så har jeg til at lide mad og overhæft. Ja, og problemet er jo, at når man søger patentet, så søger man det på en eller anden lille specifik løsning tidligt i fasen, og den holder jo som regel aldrig, når man så går videre i sin udvikling, og så er ens patent ligegyldigt, medmindre man kan tage patent på en firkant med runde hjørner, eller hvordan det nu er. Ja. Sidste spørgsmål, så stopper vi. Det, jeg hører, det du gør, det er, at du kombinerer, der er nogle løsninger, som er kendte. Så er der nogle andre nogle problemstillinger, så på en eller anden måde så kombinerer du familie nogle problemstillinger og finder noget nyt i det. Ja. Og der kan man formentlig også i nogen henseende i hvert fald få nogle rettigheder og nogle beskyttelser. Jeg har en lille kommentar til det, du har sagt dernede, fordi jeg arbejder med et lille projekt, hvor vi har to patenter. Vi startede for halvandet år med siden med identifikation af problemet, og vi kan også søge om patent. Det man gør, er, at man samtidig med, i nogen gør så det, at de søger om patent hurtigt, andre venter til de har færdigudviklet deres patent. Men det forhold, at det tager 2 år eller 3 år at få patentet givet, betyder jo ikke, at det blokerer for den udvikling, der er i den fase. Men selvfølgelig skal vi jo starte på produktudviklingen og på også markedsføringen lige fra dag 1. Og det kan man så gøre med patent, som er kendt. Det giver en vis form for, vil jeg sige, meget vigtig beskyttelse, når man kontakter, som jeg har gjort, nogle meget store virksomheder. Det får vi at have patent. Jo, selvfølgelig har jeg også NDA's minut. Men det får man har patent, gør, at man kan være meget mere fri i sin tale. Så jeg vil bestemt ikke undervurdere patent. Nej, men jeg har meget svært ved at identificere, hvor de der patenter skal ligge henne. Og så synes jeg, det er ret problematisk, at man er nødt til at lave patentet i starten, fordi hvis man har snakket for meget om det, så kan man ikke få et patent på det. Og man har brug for at snakke om det, for at ideen udvikler sig. Så, ja. så det er lidt af et skud i døsen. Det er det, fuldstændig. Det er ikke det, der har gang i for at omgang. Og det er der, vi også synes er faktisk, at der kommer nogle udviklinger der. Men der er vi så rimelig sikre på, at det er en grundlæggende idé patentmæssigt. Ja. Og så forsøgte jeg at blive set med det her for de nye udviklinger. Ja. Ja, men jeg vil sige tusind tak, og jeg tror, du har virket til inspiration. Det har virkelig været sådan, og så vil jeg helt prøve at hæve fat i det i pausen her. Ja. Men tusind tak. Ja, tak. Inspiration til næste oplægsholder kom for et par år siden. Jeg har set en baggrund i noget biotek og noget produktion, og der har jeg lært noget omkring lean og forbedringsprocesser, optimeringer og sådan noget. Og så fandt jeg på et tidspunkt ud af, at jeg egentlig havde det bedst sådan inden mig selv, når der skete noget nyt og når der var udvikling. Og det var så innovation. Og jeg fik aldrig rigtig sat de to ting sammen, indtil jeg lige pludselig så en titel på et seminar, sådan et af de der gratis halvdagsseminarer, så jeg tænkte, det må jeg op til. For der stod en linje innovation, de to år sammen. Og for mig blev det rimelig gode mening, fordi jeg havde lidt kendskab til begge dele. Men jeg kunne også godt se, at for andre, der var det meget konfliktfyldt at se de to ting sammen. Og det var et meget inspirerende seminar. Og de var også så velvillige til at stille op. Og det var et seminar, som Implement Group holdt det. Og de har så sendt ro til at komme og fortælle lidt om det, de går og laver. Så velkommen til. Ja, tak. Ja, men jeg hedder Bro Bertelsen, og jeg kommer fra Implement Consulting Group, og vi arbejder som sagt med Lean Innovation. Mine to kollegaer har skrevet Lean Innovation på, som hedder Hurtigt fra viden til værdi. Og det går egentlig ud på, at kan vi være effektive samtidig med, at vi er kreative? Det kan vi lige tænke over. Så det, jeg vil snakke om i dag, jeg hedder det, jeg tror, de her slides er på engelsk. Er sådan en engelsk speaking? Nej, der er ikke okay. Vi er kun dansk. Jeg snakker på dansk, så det giver ikke nogen mening at snakke på engelsk. Jeg håber, at du står på 16 alligevel, selvom jeg har. Det, jeg vil snakke om i dag, det er det her med, kan vi kombinere kreativitet og effektivitet?
kan vi måske lige frem få noget ud af at strukturere vores innovationsprocesser lidt. Det vil jeg gøre ved at tage noget om lean innovation principper, de her metode eller det her mindset, vi bruger i vores arbejde, når vi er ude og snakke med alle mulige forskellige danske virksomheder. Så vil jeg snakke lidt om i portefølje, altså hvis man har flere idéer eller flere projekter kørende, hvordan kan man være lean omkring det? Så vil jeg snakke ned i et enkelt projekt eller en enkelt idé. Hvilke nogle processer kan man arbejde lidt med? Og til måske lidt at minde om Thor og Peters. Vi har sådan en rund proces. Men der er også nogle steps, man kan lade sig inspirere af, hvis I sidder og arbejder på en konkret idé. Og så har jeg presset ind her til sidst, det der hedder Business Model Canvas. Det her egentlig ikke under Lean Innovation, men jeg sad i går og tænkte, det bliver jeg nødt til at have med. Så det prøver vi at få tid til også lige at nå i hvert fald at levne i bunden. Og så til sidst er der lige hurtig konklusion og spørgsmål, hvis I har noget. Så innovation og forbedring, det er måske innovere innovation. Kan man det? Kan man måske forbedre den måde, vi udvikler på? Det er det, vi har arbejdet rigtig meget med. Der er mange virksomheder, der har problemer med, at de gerne vil udvikle hurtigere. Der er simpelthen pres for, at hvis du skal klare dig på det her marked, så skal du have et produkt klar til næste messe, der er inden for biotech eller bygningsbranchen. Hvis du ikke har det, så har du ikke nogen omsætning det næste halve år. Så på den måde er de meget udfordret af, at de skal udvikle hurtigt, at de skal udvikle gode løsninger, som kan selvfølgelig skabe profit, men også hjælpe til, at brugerne får en lettere hverdag. Så det her med lean innovation, det handler i princippet om at prøve at løse nogle dilemmaer. Kan vi være kreative, samtidig med at vi er effektive? Og det tror vi på, at man godt kan. Vi tror godt på, at man kan lægge nogle rammer, så man faktisk har ro til at være kreativ. Så man ikke skal igennem alle med byråkrati og hey, så kommer lige ind for højre og siger, hey, du skal lige med til det her møde. Jamen, så har man en fast mødestruktur, så man ved, om der er møde hver fredag. Og indtil næste fredag, der ved jeg præcis, hvad jeg skal arbejde med. Og der er nogen næste fredag, der faktisk forventer, at jeg har et eller andet delprodukt eller en delidé klar. Og det kan måske ligefrem også tvinge en til at sætte sig ned og bruge sin kreativitet til, hvordan skal jeg løse den her problemstilling, hvis jeg kun har en uge, hvis jeg kun har 50.000 og ikke 5 milliarder, hvordan skal jeg løse det her store problem? Så handler det noget om at gøre de rigtige ting, hvis I vælger rigtigt, men også at gøre dem rigtigt. Så er både nogle metoder til at udvælge rigtigt og til at udføre det. Så igen, når man meget arbejder i teams, som vi snakker om tidligere, man snakker i netværk og samarbejder, hvordan kan vi udvikle os sammen som gruppe, og hvordan kan vi udvikle os hver især. I får også de her slides, finder vi ud af igennem Benedikt. Ingen stress over nu. Så hele det her med lean innovation, hvad er det for noget? Der er det begreb, der hedder lean manufacturing, som der var nogle af Japan engang med Toyota, som fandt ud af, at det var smart, at det optimerer processerne. Det handlede rigtig meget om at reducere waste, altså spild, så vi skal ikke have spildprocesser. Det handler i princippet bare om at sige, at vi skal kun lave de ting, der giver værdi. Det gælder også sådan set også i innovationsprocessen. Det kan være svært at definere, hvad der giver værdi, men det giver ikke værdi at gå og bekymre sig om, at man skal udfylde en anden rapport, som ikke giver nogen mening. Så det er sådan nogle ting, som vi ser som spild. Så egentlig få ro til at lave det, der egentlig er udviklingsarbejdet. Der er også nogle principper om, at man skal have meget flow igennem processen, altså skal køre. Man skal være en god flow, og der er faktisk også rigtig meget fokus i lean på people, altså den personlige del, hvordan man udvikler medarbejderne sig også. Det bliver nogle gange lidt glemt, når man sidder og snakker med nogle hardcore ingeniører, som sidder og optimerer processer, men det er faktisk også en stor del af lean. Jeg er selv ingeniør, så jeg falder i den farlige kategori der. Det vi ser som lean innovation, det er hele processen med at udvikle. Og der skal vi jo ikke reproducere det, vi allerede kender. Der skal vi finde på noget nyt. Så der er nogle andre betingelser. Så på den måde blander vi noget lean ind i det, men vi blander også nogle innovationsbegreber i det. De her fem er de sådan grundbegreber, vi arbejder med. Jeg kommer til at lige forklare hver af dem senere. Men det handler grundlæggende om at komme ud og se, hvad der sker ude i virkeligheden.
Det handler om at få opbygget viden hurtigt i forløbet. Det handler om visualisering. Det her med timeboxing, altså sætte nogle tidsbegrænsninger for sig selv. Og prototyping. Det kan man bruge i mange forskellige sammenhænge, både i forhold til porteføljeledelse, men også i forhold til projektledelse, eller du sidder og arbejder med en enkelt idé. Så de her fem ting, hvad er det for noget? Go to Gemba betyder gammel japansk udtryk for at gå ud, hvor man finder sandheden. Så gå ud i virkeligheden, hvor sandheden er. Det kunne være, hvis der var nogen, der på den her lille diner havde faktisk snakket med deres kunder, som så hun bare stod og ventede 30 minutter uden at få nogen betjening. Så er der nogle helt åbenlyse moments of truth, små sandhedsøjeblikke, hvor vi egentlig finder ud af, hvad der sker. På samme måde så tager Ichi Ono fra Toyota, han stillede sig en dag ned i produktionen. Han var deres topchef, stillede sig ned i produktionen, tegnede en cirkel på gulvet med kridt, og så stillede han sig der. Og så blev han stående i 2 timer. Han sagde ikke noget, han gjorde ikke noget. Han stod bare og kiggede. Og det gjorde, at han så, hvordan flyder tingene, hvordan kommer vores ordre ind. Nå gud, det ligger på lager derovre, det havde jeg aldrig set. Og den idé kan man jo sagtens bruge, man kan ikke at tegne cirkel på gulvet, man kan gøre alle mulige andre ting. Men kom ud og se, hvordan det foregår i virkeligheden. Hvis I har en idé, I går og har hjemme i skuffen, så gå ud og snak med nogen, der skal være de potentielle brugere, eller nogen, der ikke bruger. Hvad kunne gøre for dem til at bruge det her produkt? Hvad er det for nogle problemer, de går og tumler med? Så har vi et begreb, vi kalder frontloading, eller sådan tidlig læring. Som Mette også nævnte, så er det jo et problem, man skal tage en masse beslutninger. I starten af et projekt, der er vores viden ikke særlig stor. Den bliver jo større, jo længere vi kommer. De beslutninger, vi tager, hvor meget de betyder. De beslutninger, vi tager i starten, når vi går den ene eller den anden vej, det får rigtig, rigtig stor betydning. Til sidst, når vi bruger den ene skole eller den anden skole, ikke så stor betydning for vores produkt. Så hele det her område, hvordan får vi ligesom udlignet del af, hvad kan vi gøre? Rent faktisk tror vi på, at hvis man er opmærksom på det her, og så prøver, når man starter et projekt op, alle de spørgsmål, vi kunne forestille os, der var til det. Brainstorm, ned på posters, op på væggen, ud og snakke med folk. Brug et par dage på at undersøge og blive klogere på det her emne og problemstilling, frem for bare at kaste sig ned i løsningsmode fra start af. For man bare erkender, at vi ved ikke alting om alting, når vi starter. Der kommer også til at være nogle beslutninger, vi træffer på måske et tyndt grundlag, men så meget vi kan gøre for at rykke os fremad for bedre. Så er der det her koncept omkring timeboxing. Hvor typisk så siger man, at vi er 10 personer i afdelingen, så det er hvad vi kan nå at lave her. Så vi har nu 2 personer på vores projekt, og så kører vi, og så må det jo blive færdigt, når det bliver færdigt. Jeg har en far, der siger, at ting tager tid, og det gør det også, men nogle gange så bliver ting også, som man nu kan nå dem. Så det er det, vi siger. Hvis du lægger en tidsramme, og så i stedet fylder de ressourcer ind, det kan måske være svært, hvis man er enmandsvirksomhed, men større virksomheder, de kan typisk allokere det forskelligt, jamen, så kører vi ikke 2 projekter samtidig. Så tager vi kun at køre 5, og så sætter vi til gengæld de ressourcer på, der rent faktisk er behov for. Og så udfordrer jeg selv ved at sige, når man om en måned, så skal vi have faste prototyper, om 3 måneder, der skal vi have det produkt, der er ude på markedet. Så får man rigtig speedet kreativiteten op og sat gang i nogle ting. Og det kan godt være, at produktet var blevet 5% bedre af, at vi havde et halvt år til det i stedet for 3 måneder. Men nu har vi kun 3 måneder, og så er der 95% måske også godt nok og innovativt nok. Visuel planlægning har en video her, der kommer senere, der også viser lidt af det her. Men det handler særligt som om at IT-systemer og lange lister, det husker vi ikke så godt, og det er rigtig svært at være fælles om. Så hvis man er en gruppe, der arbejder sammen, det kan være en R&D-afdeling i en virksomhed, eller det kan være nogen, I samarbejder med, få noget op på væggen, få post-its op, eller tegninger, eller hvad det kan være. Det husker vi
husker man meget bedre, og det er meget lettere at dele. Det er meget lettere at flytte rundt på, når vi nu ændrer vores plan, så tager vi posten her for mig, og så sætter den ned til dig, og så får du den her opgave. Så der er meget større gennemsigtighed over processerne og den ledelsesstruktur, der er. Og så sidst, men ikke mindst, det her prototyping. Jeg tror, at de fleste af jer nok har hørt om, at det er en god idé at lave test. Der er den avancerede version herovre. Der er nogle ting, der bliver lavet på en 3D-printer, hvor man rigtig er ret tæt på, at det er færdigt, det her produkt, så kan man printe det i 3D'er. Man får nogle brugere til, at det føles lidt forkert, og den ser lidt grim ud sådan her. Eller det virker ikke, når min bedstemor skal holde det. Du kan ikke skrue det her låg af. Der kan man få en rigtig masse god feedback. Men man kan også slippe afsted med mange enkle ting. Jeg havde den her gamle Broken Pilot, forløber på iPhone. Og der var, blev bare blevet lavet en helt simpel papkasse med nogle ting på. De her flotte papkasser er faktisk et projekt, jeg selv har været med til i den mobile blødbank. Hvor der var det bare op med nogle flyttekasser og prøve at klistre nogle ting på. Så prøvede at sætte sig ved siden af en donor og se, passer det i højden? Nej, det skal være lidt højere og flytte lidt rundt på det. Det behøver ikke at være super avanceret, for at man kan få en masse feedback fra brugerne. Det kan også bare være tegninger, små lærvoks, Lego, alt hvad I kan finde på. Så omkring, vi nævnte Benny jo, om hvad det, der sker i store organisationer. Den måde vi ser det på er, at i større organisationer, der har man typisk en eller anden strategi og en holdning til, hvad det er, man gerne vil lave. Ud fra det, så har man en hel portefølje, altså en hel gruppe af projekter. Og så vælger man på den og siger, at vi har de her 20 projekter, vi gerne vil lave. Vi starter de her tre nu, så sætter vi dem i gang. Det ender så ud i nogle alle projekter, der kører. Og der er selvfølgelig også nogle supportfunktioner og nogle, typisk også nogle tekniske eksperter, der hjælper. Der måske sidder nogle andre steder. Og hele ideen er jo, at det skal blive ud hos en kunde til sidst. Der er ikke noget af det her, der giver mening, hvis det ikke hjælper dem i sidste ende. Så i porteføljen, hvis man siger lean i porteføljen, så det vi tror på, er det vi kalder short and fat, små, tykke projekter. Se heroppe, der har vi tre projekter, der kører. De kører måske ud over 3 måneder. De kører alle sammen samtidig. Det vi så prøver at udfordre for jer og virksomheder med at sige, kan vi ikke køre et af gangen? Kan vi ikke tage alle vores gode folk og lade være med at fordele dem ud over 3 projekter, hvor de alle sammen er på 30%? Men fylde dem alle sammen et projekt, så kører vi det helt i mål. Så bliver vi helt færdige, så vi lavet en leverance, som vi kan sende til markedet, eller som en prototype, eller få lavet noget færdigt. Og så først bagefter starter det næste projekt op. Der er mange steder, når man siger det her, det er lidt angstprovokerende, fordi at vi skal virkelig samstrukturere den måde, vi arbejder på. Men hvis virksomheden først begynder at gøre det, plejer det at give rigtig god mening. Det plejer at være meget mere klart, hvad det egentlig er, man har gang i. Og alle føler, at de faktisk får lagt deres energi i nogle få, men gode ting, frem for at sprede deres indsats ud over det. Så har vi noget omkring sådan takt og rytme. Det kan være noget så simpelt som at sige netop det her med konferencer eller messer, hvor man lancerer produkter. Det kan også være, selvom man ikke har det, at sige, men vi vil en gang om året have et nyt produkt på markedet. Vi vil en gang hver 5. år have et breakthrough, radikalt nyt koncept ud. Og så prøve at arbejde hen mod det. Det kan selvfølgelig være, det ikke lykkes, men hvis man først sætter sig det mål, så er det rigtig ofte, at det godt kan lade sig gøre. Så kan man sige, at ofte kan man komme med små produktforbedringer. Man kan sige hernede, det er jo bare at afstemme vores portefølje, altså vores udvalg af projekter i forhold til den strategi, vi har. Og så inden for projekter, plejer vi at bruge den her 5D-model, som står for Define, Discover, Direct, Design, Develop. Og den minder måske lidt om den her trakt, der gik ind og ud, vi så før, og det er også nogle af de samme tankegange, der er i den. Og man kan sige, at man starter med at definere, før man begynder at udvikle løsninger. Sige, hvad er det, vi gerne vil i hele det her. Det er faktisk de tre første step her.
Vi slet ikke begyndt at lave brainstorms over løsninger. Vi er i gang med at definere, hvad er det for en proces, vi skal se på, eller hvad er det for et problem, vi skal se på, hvad er det for en situation, vi skal prøve at løse. Og så ud og discover, ud og opdage, ud og snakke med brugerne, snakke med eksperter og finde ud af, hvad er det, der rører sig. Og så til sidst direct, hvad er det så for nogle krav til vores produkt, vi så får for det her? Om det skal kunne hjælpe den ældre med at komme op i sengen, det skal være lettere for babyen at spise mad, hvad det nu kunne være. Så da vi har en rigtig god fornemmelse af, hvad det er, vi egentlig arbejder med, så går vi ned i design. Altså her kan vi være kreative og lave løsninger på det hele. Develop så udvikler de idéer videre, vi så får ud af vores designfase. Og det her er jo en loop, så det kører videre. Så når vi først har nogle prototyper eller bare nogle koncepttanker, vi går ud og diskuterer med folk, så får vi faktisk en større forståelse af problemet. Vi kan blive lidt skarpere på, hvad er det vores krav er. Så den her proces kan godt løbe mange gange. Den kan måske overordnet være ramme for, hvad vi planlægger et helt projektforløb, men den kan også køre mange gange inden i selve projektet. Og man skal heller ikke være bange for, at man bliver nødt til at redefinere ens kravspecifikation eller definition af produktet undervejs. Hvis man bliver klogere, så er det jo kun godt, at man kan lave den endnu skarpere. Og nu har jeg en lille video til jer fra Arla, hvor vi har kørt et lignende innovationsprojekt. Nu har I hørt om mig, der står og snakker om alle de her værktøjer, så nu får jeg lov til at se, hvordan de bruger det. Og mens I ser den her, så bagefter er der ligger nogle små kort, og så skal I lige sidde i grupperne og snakke omkring, hvilke metoder fra det, jeg har sagt, og det, I ser i videoen, giver mening for jer at bruge. Er der nogle af dem, hvor I tænker, det er jo smart, det kan jeg godt bruge på noget konkret, jeg arbejder med nu, eller kommer til i fremtiden? Hvad er det for noget, der trigger hos jer det her? Så det kan I tænke over, mens I ser den, og så bliver lidt tid til at være efter. Så ser vi lige, om lyden spiller her. Innovation with strategic business impact is of increasing importance to Arla. Our stage gate process with its time boxes is the heartbeat of all development projects. With additional mastery of 5 lean innovation steps, especially in the front end of the stage gate process, we can increase our chance of jointly delivering innovation with big impact and doing it fast. The lean innovation steps are define, discover, direct, develop, and detail. This video will demonstrate some of the key methods used in each step. Define is about getting started right and looking across industries. More than half of all commercial launch failures can be attributed to a bad project start. Starting right is about maximum motivation, ambition, and clarity of process. Defining the project means agreeing on the solution space, the specific innovation challenge, and upfront generation of all possible questions related to the challenge. In other words, front-loading. A visual plan where all team members define and coordinate weekly milestones is a centerpiece in lean innovation, and it helps secure both speed and knowledge sharing. Discovery is an essential step. All too often, we start defining concept without a true understanding of consumer needs. Doing it right means engaging with real consumers and observing them where they meet and experience our products. It also means substantial analysis and desk research carried out by the project members. A key point here is to extract essential insights out of our data and experiences and share these with the team. We do that at the knowledge wall. And during the process, we follow up the project on our visual plan. Sleep, wake, pass, and cut, rip, love, fret, set, stop, lay down, get. While the discovery is about opening up, direct is about focusing the project after we have gathered a suitable amount of insights. We develop personas to define target consumers and concept specifications to clarify direction.
With this clarified, we define 2 to 3 inspiring and specific innovation opportunities. Develop is where we create concepts, and of course, there is always room for good concept ideas. But when the opportunities and customer needs are truly understood, idea and concept generation makes much more sense. We generate ideas towards the specific innovation opportunities. We generate ideas in a design matrix to add structure. And then we define 3 to 5 alternative concepts to move forward and examine in parallel. Detailing of each alternative concept is needed to learn more before choosing final direction. Prototyping, in other words, showing our concepts in a way that consumers can relate to, is key in learning about our assumptions. Making fast and simple prototypes allows us to do more of them, and thus learn faster. Showing these to consumers, or colleagues playing consumers, can generate surprising insights very fast and with very little investment. After the first feedback, concepts are adjusted and the process of detailing and testing the alternative concept is planned on the visual planning poster. Carried out by a cross-functional team, the 5 lean innovation steps can help front-load projects, leading to less rework in later parts of the stage gate process. Should all projects use all of the tools? No. But all projects must consider the objective behind each tool and evaluate how extensively they should be used for the innovation challenge at hand. And all knowledge workers who develop new solutions should strive to make the lean innovation principles their personal habits. Learn from reality. Make it visual. Together. Make prototypes before detailing. Follow a systematic approach. And improve continuously. Thank you for watching, and please help continuously improve our innovation projects. Lidt inspiration til at se, hvordan det i hvert fald foregår hos Arla. Det er jo sådan, vi jo lige har brugt, når de så de er gået videre med de her koncepter og spreder det til andre dele af deres organisation. Så har de den her video med videre og viser den som en slags introduktionsvideo til koncepterne, før folk lige kommer i gang med at arbejde med det. Så det kan man også bruge som et redskab for at lave nogle videoer af nogle ting. Det jeg vil gerne have til nu, der ligger nogle flotte papkort rundt på bordet med lidt tusser. Prøv i de grupper, hvor I bare sidder endnu, at diskutere, hvilke af de her metoder eller principper, synes I giver rigtig god mening at bruge i jeres dagligdag. Jeg kan stå og snakke her, men egentlig hvad I synes, der giver mening for jer. Det kan godt være, at I har lidt forskellige holdninger rundt om bordet, hvad der virker, hvad der ikke virker. Det kan også være, at I har erfaringer på noget helt andet, som også vil være godt at få med. Så tag en diskussion og gerne frem for at tænke, nå, men det ville også være smart den her dag, hvor jeg nu ender i det her job, og det næste job, jeg får, der må skal jeg lave det her, eller om en uge, når min chef siger ok til det, så skal jeg det her. Prøv i stedet for at sige, i morgen, hvis du skulle starte med at gøre noget af det her, hvad kunne det så være? Og det behøver ikke at være rullet ud på kæmpe poster med visual planning. Kan det være, at jeg bare sætter nogle post-it på, der er 4 papir? Man må meget gerne skalere op og ned i det her. Så prøv at tænke over, hvad I kan bruge i jeres daglige arbejde. Og så efter I har diskuteret det, så lav et papkort hver, beskriver jeres gode råd til at få effektive innovationsprocesser. Så det kan være ud på noget, det I har snakket om, eller det kan være, hvad I har startet med. Og så hænger vi dem op nede på væggen i pausen, så I kan gå og blive inspireret af hinanden. Og I har 10 minutter. 7 minutter. Som vi kan fyre op nede på bagvæggen her bagefter.
Det lige vil runde af med nu, det er det, der hedder Business Model Canvas, som er en relativt konkret metode, som ikke lige har så meget med kun lige innovation at gøre, men også en af de metoder, vi bruger meget, som jeg tror kunne være rigtig relevant for de af jer, der render rundt med en lille projektidé i lommen, eller ellers arbejder med konkrete idéer. De ser sådan her ud, og det går ud på, at man ikke kun ser på ét produkt selv, man ser på det system, det indgår i. Så hele forretningsmodellen omkring det. Det kan også være en helt forretningsmodel for en virksomhed, der har flere produkter, kan man også tænke det. Men for at tænke systemet omkring produkter, frem for kun at lave innovation på produktsiden. Så vi starter fra den modsatte ende, eller hvad man kalder det. Herover der har vi kunderne. Hvilke nogle kundesegmenter er det, vi går efter? Det er vigtigt at have styr på, og har vi klart defineret, hvem det er. Det kan være, at vi skal ændre nogle ting der. Hvad er det for en værdi, vi tilfører? Altså, hvad er det for nogle produkter, vi tilbyder markedet? Og de to ting, der binder dem sammen herop, det er rent fysisk, hvilke nogle distributionskanaler får vi vores produkter ud igennem? Og hvad er det for en kunderelation, vi har med vores kunder? Hvis man bare ser på de her fire kasser sammen, så kan man hurtigt få en masse gode idéer og gentænke den måde, man egentlig leverer produkter på. Hvis man så går lidt længere og kigger lidt indad i en virksomhed eller ind til sig selv, og så sige, hvad er det for nogle partner, vi arbejder sammen med? Hvad er vores kerneaktiviteter eller vores kernekompetencer? Eller vores kernekompetencer, vi har måske nede her under ressourcer. Hvad er det for nogle gode kompetencer eller ressourcer, vi har i huset? Og hvad er det for nogle ting, vi grundlæggende laver? Så der kan man se på, kunne vi gøre nogle andre ting? Vi leverer måske stadig det samme produkt, men vi kan måske være innovative omkring den måde, vi får det bragt ud på. Dem, vi samarbejder med, hvordan vores samarbejdsrelationer er der. Og så kommer det er måske kedeligt, hvor den ikke så kreative, og lidt mere økonomien, kommer man hernede med, hvad det for en prismodel, vi har for vores produkter. Kan vi gentænke helt den måde, vi sælger vores produkter på? Og det samme med koststrukturen. Hvordan er vores koststruktur bundet op? Har vi en stor fabrik, der står der hele tiden, eller leger vi os selv på andre fabrikker? Der er nogle små bryggerier, men de har ikke et bryggeri selv. De er små fantombryggerier, der leger sig ind andre steder. Så man behøver måske ikke at have en bryggerimaskine for at være bryggeri. Jeg har lige taget et par eksempler med her. Der er blandt andet Nespresso, det ved ikke om I alle sammen kender, med de her små kapsler. Nespresso-maskiner, yes. Nestle har jo virkelig mange penge på det her. Virkelig fået det ud som et kæmpe koncept, som med kæmpe vækstrater. Og det har de jo gjort ved at tænke igennem, at de har ikke bare en kaffemaskine, som de sælger. Så her har du en kaffe med espresso-maskine, du kan trykke espresso på. At du får espresso-maskine, sælger de selv små kapsler. Og det er ikke bare hvor som helst, man går ned og køber de små kapsler nede Netto. Om det er særlige butikker, og det er lækkert, og over nettet, og man har hver sin egen smag. Om jeg har en blå smag, og hvilken en er du? Og de får skabt sådan et helt univers omkring det. Når det er Josh Clooney og så med her reklamer. Så man kan sige, det har de virkelig sådan arbejdet på herover og sådan gentænke hele den måde. Samarbejdet med producenterne af kaffemaskiner, er det Nespresso, der står på kaffemaskinen, eller det er producentsmærke. Så helt på at tænke over, det er ikke kun kaffe, de sælger. Det er lige pludselig alt muligt andet. Wikipedia, de har en prisstruktur, som der er ikke nogen, der betaler noget til. De lever kun af donationer. Helt anden måde, og deres interaktion med brugerne er jo meget anderledes end mange andre sider. Apple er et klassisk eksempel, men der har de meget deres kunderelation. Du kommer ind i en butik, og så kan du gå hen og få hjælp i deres Genius Bar. Der er glade, unge, friske fyre. Du står og snakker med, at de er masser af mennesker til at hjælpe dig. Hvis du finder noget, du gerne vil købe dem, så betaler du bare på stedet. Du skal ikke hen til en kasse og betale der. Google har også været nogle kæmpe bigs, men har også gentænkt den måde, hvordan er det, vi får den her forretning til at løbe rundt på. Men det er ikke de mennesker, der søger efter information. Nej, det er nogle virksomheder, der betaler for reklamer. De betaler ikke bare for en reklame. De har noget keyword options.
de auktionerer mod hinanden på, hvilke keywords de vil betale for. Så en helt anden måde egentlig at lave innovation på, som ikke er et fysisk produkt, eller ikke kun er produktet i sig selv, der kommer ud. Jeg tror, jeg trykker på den her. Så stod den rundt. Men nu er vi så kommer videre til det næste, som er, hvis I synes, jeg når ikke at snakke så meget mere om det her, men hvis I synes, det lyder rigtig spændende, så er der en lille bog om det her, som jeg får at vise. Den er meget, meget hyggelig og fin og masse eksempler og ting og sager. Hvis I går ind på den hjemmeside, der hedder businessmodelgeneration.com, så ham, der har lavet den her bog, han har lagt alt muligt op. Man kan ikke have en hel bog i pdf, men tæt på. Og man kan hente selv ved det her canvas, kan man bare hente ned som pdf gratis. Og der er nogle diskussionsforummer derinde, hvor man kan deltage i sådan en lille hop, der gør derinde. Så prøv at indlægge den, der står også masser af en lille introvideo og alle mulige forskellige ting. Virkelig godt sådan til at prøve at gentænke ens idé, man går og tumler med. Lidt reklame for os selv. Vi har også lavet, vi har arbejdet meget med den her model, og har lavet sådan en lille viewpoint omkring business model innovation, hvor vi blandt andet har det her med og lidt andre ting. Det kan man have gratis inden på vores hjemmeside også, så man har mere inspiration omkring det. På vores hjemmeside, så bare søg op på business model innovation. Det er absolut den letteste måde at komme ind på det. Ja, så kommer man op med sådan en viewpoint, så kan man hente en pdf. Så yes. Ja, så vi er tidsmæssigt ved at nå til konklusionerne her. Og man kan sige, lean innovation, der er noget lean i, men der er også noget innovation i og noget udvikling. Så det er ikke det samme som lean manufacturing, hvor vi helt præcis kan sige, hvordan tingene skal forløbe, og de altid forløber ens hver gang. Vi arbejder meget med de her loops, f.eks. det her 5D loop, til at prøve at på en eller anden måde afbalancere det her mellem at være kreativ og være effektiv, og hvordan skal vi lære fælles, hvordan skal vi lære individuelt, og gøre og tænke altså ud og opleve nogle ting, og sætte sig ned og tænke over det, og producere nogle ting, og ud og teste, og komme tilbage hele tiden. Så det her med at tænke eksperimenter, prototyper, pilotprojekter, visualisering, hvad I nu kan finde på, få testet så meget som muligt. Og så kredt som muligt, både i forhold til test, og i forhold til den måde, man kommunikerer med hinanden på. Men prøv at fokusere på, hvis man er en virksomhed, så fokusere på selve projekterne, der kører. Der er mange virksomheder, der bruger en masse energi på alle de ting, der egentlig foregår rundt om projekterne og optimerer det. Men egentlig der, hvor man udvikler det, hvor man skaber noget nyt, det bliver nogle gange lidt glemt. Og så det her med businessmodellen. Prøv at tænke ud over, hvad det er, I egentlig leverer, hvad det er, I er innovativ og kreativ omkring. Det kan være alt muligt andet end bare konkret produkt. Og så har jeg vist en masse værktøjer i dag. Den her lille, a fool with a tool is still a fool. Så det hele handler om, hvordan I bruger det klogt. Det kan godt være, at der er nogen, der går ud og får stor gavn af et værktøj, og nogle andre steder, det ikke giver nogen mening. Så det er ikke nogen værktøj, der sådan skal presses ned over alting. Brug dem på den måde, der giver mening for jer, som giver værdi for jer. Og skal lære dem og tilpasse dem til det, I skal lave. Det er ikke værktøjet, der driver det her. Det er det, der skal bruges. Ja, så har jeg også lige, vi har lavet sådan en lille bog med alle de her tools, hvis man vil teste dem. Jeg har nogle få stykker af dem med, som først til Møller kan få dem. Ellers så har vi også en iPhone-app, som også bare kan søge på Lean Innovation Tools. Og så har den i lommen hele tiden, hvor der står præcis det samme, som det gør i den her. Så der er lidt inspiration at gå hjem med. Tak. Jeg ved ikke, om I har tid til et par spørgsmål, eller hvad er det? Og et par hurtige spørgsmål, når vi nok lige kunne presse ind. Jeg kunne godt tænke mig at høre mere omkring, at forsiden på jeres bog er meget med kreativ råd og den strømlige proces der. Og i præsentationen var det meget omkring den strømlige innovationsproces i virkeligheden. Hvor kommer det kreative råd ind, og hvordan arbejder I med det? Jamen man kan sige, det kommer lidt ind i hullerne. Eller altså, vi prøver ligesom at lægge nogle rammer for,
og sige, hvordan vi ser processen forløber godt. Og så er det så det, der går mellem, altså nu siger vi, nu er vi i direct-processen, og det har vi så defineret. Mm. Og hvad der så sker inde i den, det er jo så der alt det kreative kombiner, hvor der er nogle af de metoder, der er nemlig i den her bog, som er meget mere sådan ud og snakker. Prototyping for eksempel er også en slags kreativ proces. Det kan være brainstorm, det kan være alle mulige andre idégenereringer. Så det har vi ikke, det har jeg ikke haft så meget med i den her metoder, men sådan, hvor det er. Men det er en lille stor del af bogen også, og kigge på det også, eller? Ja, det er ikke så stor del af den her, men det er jo nogle af de ting, vi bruger. Altså, vi regner jo ikke med, at man sætter sig ned og ved, hey, nu skal jeg præcis udvikle den her løsning, eller den her serviceydelse, så starter jeg her, så slutter jeg her. Vi siger bare, at vi ved bare, at vi skal have noget om 2 måneder. Hvordan vi kommer derhen, ved vi ikke, men vi ved, at det skal slutte her. Ja. Og så var vi, så er det mere nogle redskaber til på vejen, hvordan holder vi styr på det her. Ja. Jeg tænkte, at du startede 2000, som de havde lavet i filmen. Ja. Der stod jo aldrig innovation. Det er bare almindelige 1000, som bliver taget, og så bare, eller? Ja, man kan sige, at i det tilfælde, der kørte vi et forløb med dem. Så der er det nogle af de sådan, redskaber, vi har, og nogle, der så blev de så tilpasset i forhold til dem, ikke? Og så vi, der behøver ikke at stå implement på alle de tools, vi har. Vi har jo også lånt lidt fra andre gode folk, der laver nogle ting. Så det er mere sådan at blive inspireret af hinanden, og så sætter de et Arla-logo på, fordi nu er det deres visual plan. Nu har de tilpasset den, de skal bruge den til. Så det er ikke os, der kommer og giver, ups, nu har jeg tuttet sådan her. Så der er der lavet noget materiale, også nogle gange, der bliver lavet, altså decideret tulbøger som den her, eller andre ting, som er sådan virksomhedsspecifikt, det bliver lavet til de redskaber, der giver mening. Der er nogle, ikke alt, der giver mening. Er det ikke svært at skabe rummet til at man tager et procent af kampen? Fordi min typisk arbejdsdag, jamen jeg venter med det med alle de ting, der skal løses nu og her. Og derfor, og så ligesom kan skabe det frirum, der egentlig skal til at kreere det her projekt. Det kunne da være meget svært for de fleste virksomheder. Jo, helt rigtigt. Det er der også mange steder. Man kan sige, hvis man virkelig vil køre det her helt ud, så skal man også organisere sig på en anden måde. Og så kan man ikke køre videre, som man bare gør nu. Så kræver det en indsats at sige, jamen, så er Jørgen, han er med på det her projekt nu, og nu prøver vi at køre en pilot med det. Og så er han fritaget for alle de her vedligeholdelsesopgaver og ting, der kommer ind. Og nu er han med på det her projekt. Og det giver nogle, altså det kræver nogle forandringer også i organisationen og den måde, man driver opgaver på. Men det kan også være, at man måske siger, Der er nogle små ting, Jørgen han bliver nødt til at hjælpe med. Så, men fra klokken 8 til klokken 3 om eftermiddagen, der er han på det her projekt. Klokken 3 til 4, der løser han andre opgaver. Men han når kun det, han kan løse den ene time. Altså, man kan godt lave sådan nogle praktiske, men der er ikke nok, det er en stor udfordring sådan at få det til at lykkes. Og det kræver derfor også, at det ikke bare er noget, man kan starte et lille hjørne og sige, hey, herover der prøver vi at gøre det. Man skal ligesom have opbakning hele vejen op fra. Man kan få fri for de andre opgaver. Og det bringer mig lige hen til et spørgsmål, som jeg havde noteret mig. Ja, nu så jeg den der video, der var rigtig mange mennesker, der arbejdede på det der projekt. Og man kunne godt se, at det var et længere forløb. Og så tænker jeg, hvordan retfærdiggør I alle de ressourcer i processen? Fordi før at virksomheden sætter sig ind i gang, så skal der jo komme mere værdi ud af det, end at alle de tidsressourcer, man stopper i der. Ja, man kan sige, det virksomheder, der gerne vil have, det er jo, at hvor længe skal de gerne bruge nogle ressourcer på at forbedre deres processer, hvis det er sådan langsigtet, hvis det langsigtet ender med, at de kan få mere effektive processer, altså bruge færre ressourcer på at udvikle de løsninger, de gerne vil levere. Og der er jo nogle steder, nogle udviklingsafdelinger, der bliver skåret ned, så jeg vil spare her, nu er I færre mennesker til at løse den her opgave, eller den anden vej rundt at sige, jamen, vi har den her afdeling, og nu skal I bare levere dobbelt så mange produkter per år, end I plejer. Så står man der. Og så er det nogle gange, man siger, jamen, så er vi villige til at jeg ved ikke, hvor mange folk er til at arbejde med de processer, vi har, og at gøre dem bedre, fordi man jo tror på, at det hjælper. Det kan vi også se heldigvis. Altså. Det bliver nogle hurtigere udviklingshastigheder, der kommer. Så det har du nogle data på. Det bliver dejligt. Ja. Godt. Så tror jeg,
vi stopper nu, yes. Fordi, så vi lige kan nu få en lille pause inden næste. Ja. Men tusind tak for at være. Ting, der er givet udefra. Så derfor har jeg en oprindelig plan, et ønske om at sætte en politiker på dagen, som ligesom kunne sige lidt om rammer og vilkår og de tanker, der ligger. Og jeg vil sige, jeg havde slet ikke fantasi til at begynde at kigge efter en, der både var politiker og iværksætter. Men lykken ville jo, at der var en i mit netværk, der kunne pege mod en, der faktisk er begge dele. Og det er jo så glad for, at du også sagde ja til at stille op i dag og give dine bidrag til vores dag her. Så på den måde, mere tak. Det er jo altid lidt fejl, når man klapsætter inden, man har sagt, at man kan klare en vis niveau. Nej, jeg er også meget glad over for at komme, og at I er så mange kreative, dygtige folk, jeg får lov at bruge jeres tid. Hvis man sådan regner det sammen, så er det faktisk en helt arbejdshus, som vi lige får brugt her i løbet af det næste 3-4 tid. Så vi skulle virkelig gerne få noget fra holdet, og jeg skulle gerne sige nogle ting, som I kan bruge og have glæde af. Min baggrund er sådan et 15-årig radikale venstre på alverdens forskellige positioner, og det er der, jeg sådan har opbygget min partipolitiske base, men jeg har også en masse andre ting. Men lige inden jeg sådan præsenterer mig fuldt ud, så har jeg lige et par punkter, sådan lige ved, hvad vi skal igennem. Og jeg tænker, nu har I haft sådan lidt om nogle tekniske ting. Jeg har haft noget om, hvordan man skaber projekter, hvad man gør. Så jeg kunne godt tænke mig at tale en lille smule om, hvordan er det også mentalt. Og det er egentlig også sådan lidt den overordnede politiske tilgang. Det er, at når vi sidder og kigger på, hvordan kan vi fremme vækst og iværksætteri, hvordan kan vi få nogen til at tage et ansvar og springe ud og gøre nogle store ting, jamen så er det egentlig ikke så meget, at man kan få en eller anden lille iværksætter lånet et eller andet sted. Eller det, der gør forskellen, det er, at vi tør. Og derfor så er det jo et spørgsmål også om politisk at sige, hvordan kan man skabe nogle rammevilkår, hvordan kan man skabe en kultur, som er inspirerende, og hvor vores borgere tror på sig selv. Så jeg vil tage en udsmål det her med at springe ud, og hvordan det er, og hvordan jeg også selv har følt det, når jeg engang imellem har været lidt ude på noget dybt vand, og ikke helt vidste, om jeg kunne bunde. Så er det, jeg tænker om at skabe med andre, for det er også noget, jeg sådan er blevet meget opmærksom på. Det er, at jeg har lavet nogle projekter i nogle kontekster, hvor jeg egentlig synes, jeg har haft et rigtig godt projekt, og det er også vækstet og blevet stort, men resultatet er ikke rigtig blevet godt. Så har jeg prøvet at lave noget lignende i en anden kontekst, for det er blevet mega godt. For jeg er blevet mere og mere opmærksom på, at den sætning, vi skaber ting i, den ramme, vi skaber ting i, er faktisk også noget, der betyder rigtig meget for, om vi lykkes, om vi kommer imod. Og det er også noget af det, hvor man måske kan gøre noget politisk, hvor man kan sørge for at skabe nogle rammer. Og der har jeg to eksempler med også her fra København, hvor politikerne har haft nogle visioner, og det faktisk betyder, at der er en masse iværksættere, der er spurgt. Og så vil jeg så gerne til sidst have jeres input i forhold til, hvad er det for nogle barrierer, I har mødt rundt omkring, og hvad er det for nogle ting, som jeg skal tage med videre i mit politiske arbejde, sådan så er det forudsætningen for, at vi skaber vækst og skaber nogle lykkelige københavnere, hvor ellers man kommer fra, at det er bedst muligt. Det var det, jeg tænkte, vi skulle igennem i dag, og der bliver sådan både lidt, jeg siger noget, og I kan også bare afbryde stille spørgsmål, men ellers har jeg indlagt sådan et par, som I kan se, min blevende drøftelse og et par grove drøftelser ved bordet. Så håber jeg, at vi når det. Jeg startede her med sådan en lille pult. Jeg fik en gang, jeg er 7 år gammel, ude af Nordjylland, ude på et øget område. En i mor og 4 børn havde ikke så meget tid til os, og vi havde ikke så mange penge. Men jeg fik den der fine gamle pult, og så indrettede jeg et lille kontor ved den. Sådan med en blok og en kuglepind og sådan noget, og så er jeg sådan set ready to open the business. Mit problem var bare, at jeg vidste ikke rigtigt, hvad det var for en business, jeg skulle åbne. Og der gik faktisk rigtig mange år, eller det vil sige, der gik så mange år, så var der nogen, der ville starte en lille joldklub.
Og så begyndte jeg sådan, og så blev det den organisatoriske verden. Fordi det var der var ikke nogen i mit netværk, der havde sådan store forretninger eller noget. Så jeg tænkte ikke på sådan at lave det kommercielt, men jeg tænkte på foreningslivet, der kunne man spille en rolle. Så det blev sådan det. Og første gang jeg sådan sprang rigtig ud som kommerciel værksætter, det var med det her lille tehus, der hedder Tante T. Jeg håber, at nogen af jer kender det. Og det var egentlig, hvor jeg i mange år stadig ikke helt vidste, hvad det var, jeg skulle lave, hvis jeg skulle lave en rigtig forretning. Men så kom min søster hjem, hun havde kun taget en fri ungdomsuddannelse, og jeg vidste ikke rigtigt, hvad hun skulle med sit liv. Så kom hun hjem fra New York og sagde, ej, vi skal have, jeg kunne godt tænke mig at lave sådan et te-sted, vores mor elsker at bage, og så kan hun gå og lave kager i køkkenet og sådan noget, og så kan jeg lave et rigtig hyggeligt sted. Og det var sådan lige efter, at IT-boblen var brast i 2001, og hun sagde, at alle de der caféer, der er høj musik, og der er stål, og der er glas alle steder, der drejer sig om at udstille sig selv, det er sådan en jobbykultur, der er kommet igen. Jeg tror, at danskerne har lyst til at kunne fordybe sig lidt, og smage nogle rigtig fornuftige fødevarer og økologisk, og man ved, hvor råvarerne kommer fra, og man kan tale sammen igen. Og jeg tænkte, ja, det lyder egentlig meget. Der har været sådan et bumpet hård kultur, og nu vender man på det lidt mere, og måske også det er noget af det, som vi faktisk er gode til i Danmark, noget med samtale, noget med at skabe nogle ting sammen. Så jeg synes, det bliver meget godt. Så vi åbnede den her lille T-Bex, og den voksede så. Men det var sådan første gang, jeg sådan så, gud, man kan faktisk godt gøre et eller andet for sig selv. Man kan godt skabe et eller andet, fuldstændig have medarbejdere og sådan noget. Ellers havde det altid været frivillige her lande. Hvis man sådan lige skitserer sådan lidt op, nu har jeg været lidt inde på det, men hvad er det for ting, jeg har lavet? Det startede sådan i sportsklubberne, hvor jeg kunne tage noget ansvar, så blev det ungdomsudvekslen, fordi jeg selv var ude at rejse. Og det, der sådan altid har været det grundlæggende for mig, det er, det jeg selv har samlet, det har jeg prøvet at skabe, og så har jeg prøvet at skabe nogle rammer for, at andre også kunne skabe noget. Og det er der, det politiske til kommer ind. Der var kun en fodboldklub, der hvor jeg boede, og jeg kunne ikke finde ud af at spille fodbold, fordi min mor havde aldrig vist mig en bold. Hvad gør man så? Jamen, så laver man jordklubber og roklubber, og så kan man lave nogle andre ting. Og det var jo kun noget godt for mig, eller både noget godt for mig, og noget godt for andre. Så har jeg selv været ude i verden og fundet ud af, hold det op. Det gør jo verden til forskel, så at sige, at man har fået de der globale briller på. Og det kan jeg også godt sige med det samme, det synes jeg, I skal huske rigtig meget. Så blev det så Østeuropa og en masse ting, det er ikke lige kommet på, men jeg tog ud med Dansk Ungdoms Fællesråd og tog ud med masse andre ungdomsorganisationer og prøver at hjælpe med at udvikle organisationer i Østeuropa. Og så blev det så endelig kommercielt, og det var der, jeg faktisk havde sådan en karriere siden, at jeg var blevet færdig med en uddannelse, jeg havde fået et fint konsulentjob, men så blev det der alligevel lidt stort med det der T-musik, og den tabte penge, og der var det, at jeg måtte tage springet, som jeg skriver hernede, det kommer jeg lige tilbage til. Så har jeg et IT-firma i Litauen, jeg har en café på Roskilde Festival, og så de sidste eksempler, vi også vil komme ind på i dag, det er sådan nogle områder i byen. Det er i Kødbyen, hvor jeg har været formand, og i Torvhænderne, som jeg også har været med i bestyrelsen. Og så har jeg lige et arbejdsforretning også. Springet, fordi det jeg oplevede der, da T-butikken den ligesom blev stor, og fik en stor omsætning, fik mange ansatte, men vi tager penge. Der havde jeg ligesom valget at sige, skal jeg bare holde fast i mit fine konsulentjob og fortsætte den vej og måske blive et eller andet fint? Eller skal jeg give slip på titlen? Nu er jeg ikke universitetsdirektør, men det er jo sådan et meget synligt eksempel. Fordi det er sådan lidt at give slip på det der, og jeg har også tegnet en stige herovre, fordi når man først ligesom er trådt ind, og nu er jeg blevet seniorkonsulent, det er rigtig fint, selvom jeg er helt ung. Altså tør man give slip på, der er en god fast løn. Men jeg synes ligesom, at den der virksomhed, jeg har fået skabt, den tabte nok penge, men jeg kunne se, at der var en kæmpe glæde omkring det. Der var en masse, der var glade for at arbejde, der var en masse kunder, der var glade. Så jeg tog springet og sagde, godt, jeg sætter den der karriere lidt på standby, og så bygger jeg den der lille T-Bex, så får det til at hænge sammen økonomisk. Det, der så skete, da det ligesom var begyndt at hænge sammen økonomisk, det var, at jeg synes, der var en masse andre ting, der var interessante. Og pludselig så havde man sådan en masse poster og sådan noget. Men når man sidder der i en eller anden samling, og folk spørger, hvad laver du så? Jeg laver en masse forskelligt. Altså, det er der ikke nogen, der kan forstå. Og det er også derfor, at jeg synes, at lige meget om man har noget, man kan forklare, eller man ikke har noget, man kan forklare, så det der med, at man har en masse tanker, man har nogle ting, man arbejder med, det kan være rigtig svært. Og specielt hvis tanken ikke er konceptualiseret ordentligt nu, specielt hvis man ikke har nogen andre med på projektet. Altså, sidder jeg bare og leger lidt med mig selv, er det pinligt, eller er det faktisk noget, der er stort, og kan blive udsvaret lidt det her. Så det er vildt svært at give slip på. Og så er der også det med penge. Altså det er min søster, der kom til mig og sagde, jeg vil godt lave det her lille te-sted og sådan noget. Så det første, jeg spørger om, det er, om har du nogen penge? Ja, nu har jeg jo lige været i New York og sådan noget, og hvor mange penge har du så? Jamen, jeg har sådan en kassekredit, men der er ikke nok trukket max. Nå, ja.
så der har jeg så en lille smule sparepenge, jeg har så købt noget ting for, og så kunne vi tage sådan i vores hus, og så kunne man stå på have også lidt penge, og så kunne man sådan samle lidt sammen. Men jeg tror egentlig kun, at vi fik lov at låne, fordi jeg havde den der uddannelse, og måske kunne jeg godt få et job igen, hvor jeg betalte nogle penge tilbage. Og så er der også det der med familie. Altså, nogle af os har jo også nogen, der ligesom har et eller andet ansvar for, at nogen, der måske skal forsørges, og nogen, der også gerne vil kunne fortælle hende i skolen, hvad deres forældre egentlig laver. Altså, min søn har i hvert fald nogen, der har haft en lille smule svært ved at forklare, når de skulle sige, hvad far og mor de lavede. Det er en masse ting, man giver slip på, som kan være lidt svært. Og det kunne jeg egentlig godt tænke mig, at I lige drøftede lidt sådan, eller lige kom med et par tilbagemeldinger på, hvad er jeres erfaringer? Fordi jeg er helt sikker på, at I ville have nogle af de samme ting at dele, og det kunne være rart, tror jeg, at der var nogen, der turde ligesom at sætte ord på, og ligesom kunne sige, ja, det kender jeg godt, det der med, at man ikke rigtig har noget, og altså ens tid går jo. Vi bruger alle sammen de samme timer. Og det er jo ikke fordi, jeg kender ikke ret mange, der bare sidder hjemme i sofaen. Jo, ved sidst kan man måske blive så deprimeret over, at man ikke rigtig forklarer, hvad man vil og hvad man kan, og sådan noget, at man sidder derhjemme og bliver flov over det. Men i virkeligheden, så har vi jo alle sammen masser af tanker og masser af ting, vi vil. Så hvis der er nogen, der er friske, så del dig gerne et par erfaringer med, hvordan I synes, det har været rigtig svært at tage nogle spring. Ja, værsgo. Det er måske mere bare et råd, som inspireret af det, du siger. Fordi vi er ved med at spørge, selvom man ikke kan forstå, hvad den anden laver. Ikke? Fordi det er så også noget, jeg har oplevet mange gange, at min nærmeste familie og andre, de holder op med at spørge, hvad jeg laver, fordi de ikke kan forstå. Det der, synes jeg faktisk er rigtig ærgerligt, at de holder op med at spørge. Det er måske noget, der kan være svært i sådan en situation, at når det nu er så svært at forklare, hvad jeg mener. Det er så måske ikke så meget lige til at tage spring, men det er helt vildt svært. Jamen altså, jeg synes det også, fordi jeg har altid haft den her følelse af idé om, at jeg skulle være selvstændig, ikke? Og det er jo ligesom ikke rigtig sket. Og altså, så kan man spørge, om man finder på undskyldningerne, eller om det reelt er der. Men jeg synes da, at netop det der med det system, vi har, at der ikke er noget, sådan, at det er sådan enten eller for familieudkommende, der ser jeg, at den bedste måde vil være sådan, at tage stille og roligt skridt, hvor man ligesom har en overgang og slipper sig taget af det andet. Det er sådan fulde spring på en gang. Det kan jeg ikke rigtig se ske, fordi også jeg har familie og sådan nogle ting at tage mig af, så det føles som en enorm risiko, når det ikke kun er en selv, der handler om. Så en anden ting, det er det der med, at altså, jeg ses, fordi jeg er så lidt som dit lille bror der med hvad, ikke? hvordan finder man lige den der niche, hvor at, det her er faktisk godt til at tage springet? Jamen altså, jeg vil sige, jeg havde en oplevelse af, at det var meget mentalt, at lige så snart jeg selv havde taget beslutningen, så var det ikke så svært at sige, om jeg er iværksætter, og så identificerede jeg med det, og det gjorde en forskel for hvor meget jeg rykkede på de ting, jeg lavede. Men det hjælper ikke på det der med at forklare, hvad man laver. Nej, den kæmper jeg stadigvæk med. Lars, så kommer en værsbo. Jeg er lige lidt kvinde i en forklaring. Du kan sætte på en forklaring, så det ikke er det også på en måde, som kommunen har en eller anden form for status. Og det mener jeg også, at se bort fra det spørgsmål om status, og have en vis form for relativt skeptisk over for omgivelserne, og kompetent som det er. Jeg forstår ikke udmærket den familiemæssige baggrund, fordi begge mine forældre kommer fra det samme sted, så familien vi kommer fra. Det er helt klart, at de har den hold, de har, men var der ikke meget bedre, at selv dem, som det var. Og kender du noget? Det er helt klart, det er folk, især for i hvert fald for mellemord, som kan blive med. Så tror jeg, at det er helt sikkert, selvom momsgrænsen er på at lave omkring, du kan. Vi havde også en længere ja. Jeg siger, det hænger meget godt sammen med udfordringer og troen på sig selv. Jeg underviser på uni, og jeg vil sige ja tak til udfordringer, i stedet for at sige, hvad skal du bruge det her? Altså, i hvert fald attitude og tilgang til livet. At man vokser på de udfordringer, man tør at sige ja tak til. Altså,
hvis ikke man sagde ja til at være og blive på cykel, så ville man aldrig have lært det. Og alle de ting, man har lært om gennem livet, kan lige nemt netop, at man har fået noget mere tro på sig selv og mere holdning. Nu er jeg det ikke endnu, men hvis jeg skulle være det, så det som det, så det barriere, jeg ser, det er den tryghed, der er i at have medarbejdere. Og så skal jeg bare nu komme ud til ingenting, og hvad nu hvis jeg ikke tjener penge? Og så er det ikke råd til at blive boende, eller, og så forsvandt pensionsopsparingen, og det der store, sorte dybe vand, altså. Og når min idé måske ikke er så god, så nu havde idéen, at vi sætter god, fordi jeg ved, fordi så ville man have noget, nu har jeg kun en lille idé, ikke? Hvad så? Ja, men jeg tror i hvert fald, det er rigtigt nok, at du måske er stærkere, for dig betyder det ikke så meget. Jeg har i hvert fald haft meget rundt i maven i forhold til, at er det okay, at man bare har sådan en masse mærkelige projekter? Altså, er det okay, og hvad betyder det også sådan på sigt? Altså, hvad nu hvis det på et eller andet tidspunkt, jeg har rodet rundt med alle de der mærkelige ting i 10 år, og så finder jeg ud af, at nu kunne jeg godt tænke mig at begynde at tjene en smule, og jeg gerne have lidt tryghed. Altså, hvem vil ansætte sådan en? Altså, fordi det er sådan lidt, og det er egentlig også det, som jeg ser meget, og der kan jeg komme ind med den politiske tolkning igen, at jeg tror, at det er ved at komme, og det er også ved at være lettere, altså der er kommet en større respekt for ordet iværksætter, for fedt og godt og sådan noget, men grundlæggende er det jo stadigvæk sådan en industrisamfundstankegang, vi arbejder under, altså er du i arbejde, eller er du ikke i arbejde? Nå, okay, du har ikke et arbejde, nå, du laver noget selv, okay, som du siger, tjener du penge på det? Altså, det er jo kun et rigtigt arbejde, hvis du tjener penge på det, ikke? Og det gør man ikke altid, når man starter med nyt. Det var som regel lige lidt tid, og så håber man, at man tjener det. Og så tror jeg også, at der, det er også det, jeg læser lidt, det kommer vi lidt på igen om lidt. Det der med, at man skaber ikke ting alene. Man skaber ting sammen med andre. Man skaber ting, fordi der er nogen, der køber et produkt, eller at man har et team omkring det. Og det er også lidt det, som jeg tror, det er derfor, at den der forståelse af, at festival har et arbejde, eller har det ikke et arbejde. Fordi da man begyndte at industrialisere det, der kom ligesom nogle store fabrikker og nogle store arbejdspladser, og så var man ligesom, det var dem, der organiserede arbejderne, og dem, der gjorde det. Det der med at skabe noget udenfor, der kunne man ikke få kadence nok til at følge med. Men der har vi bare ligesom fået en verden i dag, hvor tingene går hurtigere, hvor der går nye ting overtager hurtigere. Derfor kan man med nye ting og nye koncepter ligesom få en platform. Og man kan også organisere sig i netværk, så man kan få en styrke, sådan som man kan komme på markedet med nogle ting. Så derfor kunne jeg godt, ja, jeg har lige sådan en lille intermezzo, fordi jeg har faktisk kommet lidt tilbage på stigen igen. Jeg har nemlig også en spidskompetence, og det er det der politiske håndværk at forstå, hvad der sker derinde på Christiansborg, hvordan de arbejder. Så efter valget sidste år, der blev de radikale jo lige pludselig vigtige. Så der var en af mine gamle kolleger, der ringede igen og sagde, kan du ikke lige komme forbi til en frokost? Fordi de vil godt have mig til at sidde, det er sådan udsigten fra mit kontor. Og jeg rådgiver nogle af de her aktører og nogle andre, så er det på det politiske. Og det er der, hvor man kan sige, nu har jeg ligesom haft en masse poster, men nu kunne mit frivillige engagement ikke rigtig følge med min spidskompetence længere, så jeg hoppede tilbage og fik en høj løn og en fin titel igen. Og nu må vi så se, hvor lang tid jeg holder. men de sidste par år, der har jeg brugt rigtig meget tid nede i Kødbyen. Og det, der er det sjove ved Kødbyen, det er, at det var ligesom et område, hvor der var en masse slagtere. Og det blev så, der de skulle ligesom... Ja, det var egentlig sådan hele New Public Management-stil. Man begyndte i kommunen at regne på tingene. Man begyndte at sige, at vi skal have en gennemsigtighed, en transparens. Vi skal vide, hvad ting koster. Også alle offentlige institutioner skal leje sig ind til rigtige markedspriser, så vi kan se, hvad ting koster. Og pludselig så lader man mærke til dernede i Kødbyen. Der var der sådan en masse slagter, der havde ligget der siden altså de sidste 70 år. Og de betalte ikke rigtig noget, for at lave. Sagde, det går jo ikke det her. I skal betale en markedsleje for at ligge her midt i byen. Og så er der mange af dem, der sagde, så er det bedre at ligge i Hvidovre. Det behøver slet ikke at være herinde. Det er meget lettere at ligge derude, og der er masser, der flyttede ud. Og så skulle man bruge det der område til noget. Så tænkte man, så laver vi sådan en kreativ vision. Det kan blive sådan en kreativ hop. Men man satte ikke nogen penge af til det. Og man kunne ikke hjælpe dem. Altså, de skulle flytte ind og være kreative i de der forladte slagterlokaler, som de var. De skulle så også betale fuld markedspris. Så forudsætninger sådan rent praktisk var ikke vildt gode. Men det, der var vildt spændende,
Jeg kan lige sådan, hvis jeg har lige et billede. Det var sådan, Kødbyen så den gang blev lavet, og Hvide Kødby ser stadigvæk meget ud som det samme. Det var sådan, de stod og lavede pølser og skar dyr op. Og det er sådan nogle billeder fra Kødbyen i dag, hvor man kan se, at der er kommet gastronomi, der er kommet Butchers Lab, der laver crossfit-træning, der er kommet gallerier, der er kommet projekter, der er kommet pizzerier, der er kommet gå i byen steder, der er kommet kreative workshops, der er kommet alt muligt kreativt ind. Og det, der er rigtig, rigtig sjovt ved den historie, som jeg først senere sådan virkelig er blevet opmærksom på, det er, at kommunen har ingenting gjort andet end præsentere en vision. De har sagt, så skal vi have sådan en fantastisk kreativt spændende område. Og så var der nogle af de kreativt spændende, der sagde, det bliver fedt, det vil vi være en del af. Og så rykker de ligesom ind, og pludselig så var der faktisk fedt at være. Og det synes jeg er helt fantastisk, og det synes jeg, vi skal fastholde, at og mange af de her folk, de tror jo også på hinanden og deres projekter, fordi der er nogle andre, der er kommet. Så inspirerer de hinanden. Og det, jeg så har prøvet, det er at samle nogle af de her folk. Fordi der var faktisk en forening. De der slagtere, de havde en forening, hvor de snakkede om hygiejne, og hvor de havde lavet sådan en fælles kamporganisation. Så havde de ansat en advokat, som skulle kæmpe mod kommunen, så de ikke skulle betale de der markedslejre. Og så kom de, og så sagde de, det er jo ligesom noget, der står i loven, og det er nok ikke et af de steder, hvor vi kan lave loven op. I kommer nok til at skulle betale husleje. Og så prøvede de sådan at få kommunen til at sige, at alle de der nye restauranter og sådan noget, de skulle lade være med at lave et larm, og de skulle lade være med at svine sådan, og så sendte de en masse advokatbrev til kommunen, at nu måtte kommunen sørge for, at der ikke var nogen, der festede ud fra en karrierebar. Altså, det kan kommunen ligesom ikke rigtig gøre noget ved. De kan sørge for at gøre rent om morgenen, men nu havde de givet tilladelse til de her bar, så det kunne de heller ikke gøre noget. Så fandt de ud af de der slagter, måske de skulle prøve at snakke med hende Lærke derovre for karrierebar, om hvordan man kunne gøre tingene bedst. Og det kom faktisk til at virke meget godt. Og så synes de det egentlig også var meget sød, den der Lærke. Så de inviterede hende faktisk med ind i klubben der med de små slagter og så Lærke. Og så kom der en fra en af gallerierne også, og så kom jeg til Kødbyen, og så var der så sagde Lærke og Tobias, så sagde, vi forstår stadig ikke det der rådhus, så vi er nødt til at forstå den, kan du ikke komme med os? Og så blev jeg formand for det her, og så prøvede vi at lave et lille sekretariat og prøvede at få nogle flere kræfter, og vi fik kommunen til at give os nogle penge til lokaler, og vi fik ansat en student med, og prøvede at begynde at lave et koncept ud af det, og prøvede også at få en kommunikationsfunktion, fordi der er ingen, der ved, hvad der sker i Kødbyen. Alle dem, som egentlig gerne vil til Kødbyen, de prøver at ringe til kommunen, og så får de så fat på Rasmus Sanchez, rigtig fin og fornuftig jurist, der sidder og laver lejekontrakter inde i kommunen, og når man er en lille kreativ iværksætter, man siger, jeg kan godt tænke mig at lave et projekt, så skal vi lidt ud på gaden, og vi laver nogle ting, så skal vi involvere sådan borgerne i byen og sådan noget, og så siger han, jamen I skal nok betale noget, hvis I skal leje det der areal ud foran. Hvornår skal I bruge det? Jamen vi skal bruge det her i næste uge. Nej, vi skal jo lave en lejekontrakt, det var nok en måneds tid. Så det var ikke så godt, og der prøvede vi ligesom at tage ansvar selv. Men resultatet kan man i hvert fald sige, at der er nogle ting, der giver udfordringer stadigvæk. Men da Vega sidste forår flyttede en udendørskoncert ned til Kødbyen, og han er ellers sammen, så kom der, jeg tror, der var 8.000 mennesker. Og det var den der vision, man kunne byde ind. Så dem, der prøvede at lave et lille sted, der kunne gå dernede, altså karrierebar for eksempel, det er jo sådan en dag, de får omsætning. Og det er jo egentlig ikke noget, de har selv været med til at skabe det, men Lærkes projekt er jo ikke anderledes. Det er bare konteksten, der er blevet rigtig god, fordi det område er blevet fedt. Og det kunne jeg godt tænke mig, at I tænker med også at sige, jamen det, den lille idé, jeg har, altså hvad er det egentlig for en kontekst? Hvad er det for et felt, det er indenfor? Fordi hvis feltet klarer sig godt, så er jeg samt også bedre. Så er der et andet lille projekt, og det er Torvhallerne. Der har også været en politisk vision. Og det er blevet en rigtig god ramme for ildsjæl. Det her, det er torvet, som det stod for 100 år siden. Det var torvet, man kom ind i Israels plads, hvor alle de handlende kom ind og havde deres varer. Det var simpelthen drømt om at genskabe, men der er knap så mange små økologiske gårdbutikker, som der var landet dengang, der var små og kom ind med deres varer. Så det her, det blev jo ikke helt, og arbejdskraft er også alt for dyr, så det der med at slæbe ting frem og tilbage på den måde, sådan, det kan ikke så godt lade sig gøre. Men det, der kunne lade sig gøre, det var at lave nogle gastronomiske haller, altså lave et sted, hvor man kan få et godt indeklima, og hvor der var en logistik, der fungerede. Og her er nogle billeder fra Torvhallerne i dag. I kan se nogle på hallen, som de står. Og så laver jeg lige frem her, der kan se den der kulbutik, og her har nogle krydderier. Det, der er helt fantastisk inde i Torvhallerne, det er ham, der har den her krydderiforretning. Han har egentlig aldrig gået og tænkt på, at han skulle være selvstændig. Og han har aldrig tænkt på, at han havde de kompetencer, der skulle til for at drive forretning.
Men da torvhallerne så ligesom kom, og de sagde, er der nogen, der har nogle produkter, er der nogen, der interesserer sig for noget, er der nogen, der kunne tænke sig at bringe noget nyt i spil over for københavnerne, så var han sådan helt, jamen jeg elsker krydderier, jeg var helt vild med det, jeg elsker at rejse rundt i Indien og finde alle de her steder. Havde nogen penge? Nej, han havde ikke nogen penge, men det behøver jeg ikke at tænke på. Fordi kommunen sørgede for, i dag, de fik bygget det der, de drev det hele, og alt fungerer. Der er en logistik, der fungerer, der er en miljøcentral. Alle de der ting er på plads, så det eneste, som han skal, det er at sørge for at få tilladelsen til at importere sin varer, og så sætte nogle diske op og indrette det der sted. Og jeg tror, hans samlede investering for at starte en butik derinde, det var 8.000 kroner. Og jeg ved ikke, hvad han omsætter, men han har da i hvert fald 3 medarbejdere eller sådan noget, der arbejder på det, og hans drøm ligesom er blevet udlevet. Og jeg, det har jeg også tænkt meget over i den politiske kontekst og i rammerne, at sige, jamen med sådan et koncept her, der er der faktisk en masse mennesker, som pludselig har fået en ramme, hvor de passer ind. Fordi den der tilgang, der ellers har været med at sige, når man er iværksætter, så har vi sådan en fin iværksætterrådgivning her. Det kan hjælpe dig med regnskaber, det kan hjælpe dig med markedsføring, det kan hjælpe dig. Og du skal bare lige lære alt det her, alt det her, alt det her. Vi har ikke tid til at gå på kursus de næste 5 år, altså vi har jo et eller andet, der skal skabes og flyve til et projekt. Og derfor så kan man tænke det ind i en ramme, kan man offentligt lave nogle rammer, hvor man kan koncentrere sig om det, man interesserer sig for. Så kan vi også få mange flere, der udlever deres drømme. Så det jeg godt kunne tænke mig, det var, at vi lige ved brugerne, vi summede lidt på, hvad er egentlig jeres erfaringer med at skabe med andre? Hvornår er det, at der er nogen, der pludselig har givet jer et eller andet, som har bragt jer videre? Hvad er det for en situation, I skal sætte jer selv i forhold til netværk, og i forhold til en branche, eller i forhold til folk, der har ressourcer, som gør, at jeres ting de kan blive til noget? Vi har set det lidt i Kødbyen også, den der kombination af, at der var penge og ikke var penge. Der er nogle gallerier, der sælger billeder til flere millioner. Når deres folk kom i en Ferrari, og der så stod nogle kunstnere og havde lavet et eller andet, så kunne de finde på at købe noget til 15.000, bare ligesom et gave. Og det kunne de jo leve af en måned. Altså, så den der kombination også af at ligge et sted, hvor der kan drykke lidt, det kan også være noget. Prøv lige at tage en lille sum ind i bordet, og se om I kan dele nogle erfaringer med. Fordi det er måske nogle gange noget, vi er rigtig gode til, og andre er lidt mindre gode til det, ligesom at inddrage andre i deres projekter. Altså ligesom få taget den her drøftelse, og lige for nogle rammer. Hvem kan egentlig hjælpe mig med det her, og måske direkte spørge dem? Jeg har i hvert fald sådan nogle gange haft lidt sådan, kan man godt spørge dem om det her, men altså oftest så svarer folk jo ja. De fleste vil jo gerne være hjælpsomme, så prøv da bare at. Og I kan måske også bruge nogle andre til at hjælpe jer med, hvem I skal spørge om noget, ikke? Altså simpelthen sige, kunne vi ikke lige sætte os ned? Jeg vil godt tænke mig at tale lidt mere om, hvordan rammerne for det her projekt det bliver bedre. Kender I nogen, jeg kan bruge? Eller hvem tænker I, jeg allerede kender i forhånd, som jeg burde tage fat i? Hvem burde jeg inddrage det her? Så prøv at tage den her drøftelse med tilbage som en del af jeres projektudvikling, at I også skal tænke på forudsætningerne og rammerne på det her. Så det sidste, vi lige kan nå, det er det, som I skal give mig med. Om der er nogle barriere, I har mødt et eller andet sted, som jeg siger, det skal i hvert fald laves om. Eller om I har nogle gode råd, som man sådan rent politisk kan tage med for at skubbe rammerne lidt, eller for at skabe en endnu stærkere iværksætterkultur og nogle endnu bedre synergier mellem forskning og virksomheder og freelancer og projektmager og hvad der skulle være. Så har I nogle gode råd til mig eller til andre, så er det lige nu, og vi kan lige så godt lige tage, nu hvor tid der er gået, tage eventuelle spørgsmål med også, fordi jeg kan se, at har jeg en anden, der går på lige om halv minut. Værsgo. Jeg var blevet tjekket i september, og havde en masse ting, jeg gerne ville med, og det var interessant, og der var stor interesse om, så kom det her dagpengesystem, og så det her regler, og så skulle jeg søge job, og så skulle det. Man kommer meget hurtigt mentalt ind i sådan en politisk eller anden her ting, og jeg skal også tilpasse mig, at jeg skal tage en hvilken som helst job, en hvilken som helst, fordi du skal bare job. Altså, hvor hele den kreative, og det er også derfor, at jeg møder op her i dag, det er ikke sikkert, at jeg skal kunne sætte den energi, der ligger i det, jeg kommer med noget, jeg har nogle idéer, der er noget, jeg gerne vil have i spil. Den synes jeg mangler, også politisk i, hvordan man skal tale omkring arbejdsløse, og man vil virkelig gerne skabe noget, der er kreativt, den er nødt til at politisk også.
min kæreste er selv arbejdsløs, hun spurgte mig, hvor jeg er ude at rejse lige nu, så kan vi sådan sætte, der skal sætte et tik i sådan en boks, sætte et tik i en boks på en bestemt dag, og sådan, nej. Værsgo. Dansk iværksætternetværk startede i år, og jeg tror, er iværksætter for Midtjylland, tror jeg. LinkedIn-baseret og relativt god tilvækst, og det, de, altså, det er den interessegruppe, jeg kender, som folk gør mest for drømmende områder, især at, at få arbejde for, at det, det kan blive tilladt at starte op på dagpenge. Hvis nogen var interesseret i at tjekke det ud. Ja, jeg vil også sige, at jeg synes, at de regler, der er omkring dagpengesystemet, slet ikke går hånd i hånd med at, at ligesom give folk en mulighed for at skabe deres eget job, mens de er uden arbejde på grund af de simpelthen så restriktive regler, der er på området. Og det kan man jo gøre meget anderledes og meget nemt, faktisk. Det, der er lidt smule sjovt, det er jo nogle gange, hvis man arbejder og beskæftiger sig med det, som man interesserer sig for, så kan det jo nogle gange blive til et job. Så kan det godt være, at man ikke ender som selvstændig, men så er der nogen, der kan bruge en med det, man kan skabe. Altså, det er jo sådan en hvor man bygger videre på det, man skaber, og man er i gang med at udvikle noget frem, for man bliver sat i stå og skal til at passe sig ind i nogle andre rammer, hvor man måske slet ikke passer. Værsgo. Københavns Erhvervscenter, som ligger inde i Næsgade, det er jo meget godt, at lige, altså ideen er jo fint, men jeg synes stadig godt, at man kan gøre en væsentlig bedre end det er i dag. Altså for eksempel, måske få nogle frivillige eller nogle erhvervsvirksomhedspraktikanter, som er lidt mere skæve ting, den her informative ting. Måske nogen, som har en, den samme uddannelsesmæssige baggrund, som du har, derovre i år. Nå, jeg tror ikke, jeg nævnte færre. Du tænker på kæresplugnet måske? Ja. Ja, men jeg ligner også lidt en kæresplug, men jeg faktisk kan mærke strategier, hvor jeg sidder nede. Det er nogen, som har en lille kærepilot til tankegang til det. Som er lidt kreativ også. Det var det. Jeg har min kæreste, jeg har snakket om før i dag, men jeg synes jo politisk, at man skal lade være med at fokusere så meget på vækst. Fordi det er for mig at se, at vækst er en kæmpe klods om benet på innovation. Jeg har udviklet en taske, og jeg gik til Vækstfonden og spurgte, om de kunne hjælpe i det her kreative arbejde, jeg arbejder med. Og så spurgte vedkommende mig, om jeg skulle have taske med, og om jeg skulle have en taskefabrik. Nej, det var ikke tanken. Jeg vil gerne udvikle nye idéer, som selv kunne skabe vækst for andre, men for mig er det handler om at udvikle nye idéer. Hvor tilhørende så siger, jamen så kan jeg hjælpe dig. Og det er det, jeg møder hele tiden som iværksætter, det er, at hvis jeg ikke er interesseret i personligt og så kan jeg ikke få noget hjælp. Og det synes jeg er virkelig, virkelig stort. Ja, og så vil jeg godt supplere lidt, fordi jeg synes, når man kigger lidt på vækstiværksættere, hvis du begynder med dem lidt i kortene, så de jo alle sammen været iværksættere på et tidspunkt, så for at få vækstiværksætterne, så skal du først gøde jorden for iværksætterne, så skal der nok komme nogle af dem, der vækster, eller få andre til at vækste det for dem. Men et eller andet sted skal du ligesom have grundlaget i orden, før du kan gå videre. Eller også som sagt, så kan det være, at vækstbegrebet, som det er defineret nu, ikke måske dækker en masse små projekter, som reelt giver vækst, men den samme der skaber det i forskellige settings. Men det bliver kun talt som en masse små dele, og ikke som en stor del. Det, der er meget svært for små iværksættere for tiden, det er at få finansieret deres idéer. Fordi bankerne er ikke særlig villige, og der burde de måske overveje, om visse former for statsgaranti kunne komme ind. Ja, det tager lige sidst to, tror jeg. Værsgo. Bare for til prøvelsen, det er, at man lærer bankerne, altså det, at gå hen på at råbe om, hvad der burde ske politisk, og både muligheder, man burde kunne få. Det kan godt tage lang tid, men hvis man har en værste ambition, tænker sig, at der er ikke nogen grund til at vente på noget som helst, fordi barrieren er, hvad de er, og der er en krise osv. osv. Men hvis man gerne vil sætte noget i værk, så hold op med at spørge om lov og prototyp. Ja, de sidste plansje, den drejer sig om ligesom det politiske i alt det her med arbejdsmiljøet. Lidt. Jeg tænker på, nu har jeg boet meget kort tid i Danmark, og også for første gang jeg er 8 år over arbejdsmiljøet.
Og jeg synes menneskeligt og samfundet er, ja, det er så ufatteligt dårligt og ydmygende og racistfuldt at arbejdslaget, hvad vi gør med en som menneske. At jeg, som ofte er det politisk bevidst menneske, jeg forstår ikke, når vi, der er så mange iværksættere her rundt om i landet, altså nogle typer som mig selv, kan godtage, at man har udviklet et system, som har varet nu i 10-15 år, hvor man faktisk så ydmygende placerer folk som os, som faktisk er akademikere, vi er iværksættere, vi har været initiativtagere efter vores arbejdstid, hvor vi har boet i hele vores liv. Jeg for eksempel i sommer blev placeret inde på et jobcenter i Køge. Jeg skulle sidde der i ugevis i den varme sommertid, hvor alle mine kolleger, alle børn, alle folkede i ferie, skulle jeg sidde foran en computer og skrive ansøgninger. Og det vil sige, at politisk har man betalt for, det er sådan, at jargonen er. Og i stedet for folk, og hvorfor kan vi ikke få nogle kurser i, hvordan vi kommer i gang med at komme på et lille, at vi kommer ligesom i dag, at vi får 6 år, og vi kommer i gang med det, vi ønsker os. Hvor vi kan få lov til at skabe noget nyt, hvor vi kan skabe vores eget arbejdsplads. Så for sidde og glå, fordi man er stavnsbundet inden for et jobcenter, som har politisk aftalt for, at man skal sidde på. Jeg vil sige, at jeg synes, at sådan et land som Danmark, det er så umiddelende. Jeg kan ikke forstå, at man kan godtage, at det er situationen politisk, for kernen i alt det her er politisk. Og man har lov med, som skaber sådan noget. Og nu er du egentlig holdt den politiske tale, jeg har besluttet med at have holdt. Tak for det, fordi jeg er fuldstændig enig. Altså, det er jo et spørgsmål om, hvordan vi ser på dem, der bor i landet, og dem, der er her. Jeg tror helt klart, der er noget kulturelt, man kan gøre. Det med penge, det er en virkelig svært. Jeg tror på, at det er noget af det, vi arbejder med Radikale Venstre, i hvert fald at sige, hvordan kan man på en eller anden måde få lov til at starte op på dagpenge. Det kunne vi godt tænke os at prøve at arbejde lidt med. Jeg tror at aldrig, vi kommer til at kaste penge efter et eller andet, for det her med at tage det offentligt ind, som sådan en, der skal vurdere om den her projektidé, den er god eller den er skidt, det tror jeg, vi vil lade markedet gøre. Men derfor kan vi jo godt prøve at skabe nogle institutioner, der kan hjælpe med at kommercialisere ting og gøre det salgbart, fordi det, der er ikke ret mange iværksættere, der linker specielt godt op til den finansielle verden. Så der er i hvert fald brug for noget hjælp til at oversætte sproget mellem mulige investorer og initiativer. Og så, som du sagde hernede, man må også ligesom være ærlig over for sig selv, hvad er det for nogle rammer og muligheder og betingelser, der er, for at man starter. Ja, det er risikofyldt. Ja, man har ikke nogen penge. Ja, man kan fejle med det. Men så må vi jo som samfund så sørge for, at hvis man fejler, at man så kan komme godt tilbage igen på en eller anden måde. Så, men jeg vil sige tusind tak for jeres input. Min tid, den er gået godt og vel. Og jeg håber, at I fik en lille smule inspiration herfra, selvom det blev kort. Og jeg ønsker jer rigtig meget held og lykke altså. Der var egentlig ikke mere tid og flere oplæg at holde, men jeg synes egentlig, det havde en berettigelse i dag. Fordi i dag har jeg forhåbentlig fået masser af inspiration og motivation og tanker og idéer til, hvad I skal kunne og gøre. Men det er også helt sikkert, at I vil stå ind i nogle ting, som I ikke lige ved, hvad I skal gøre med. Og I har måske heller ikke lige det netværk at spare med, som Mikke også nævnte, at var vigtigt. Men der er så til gengæld et sted, hvor I kan komme hen. Så nu vil jeg lade hende selv fortælle lidt om det sted. Og tag godt imod Anne Damgaard, formand for iværksætterhjælpen. Hej, jeg hedder Anne Damgaard, og jeg er bestyrelsesformand og stifter af iværksætterhjælpen, som er faktisk noget, som herren i den røde trøje nede i hjørnet efterlyst her lidt tidligere. Man kan sige, at det er et alternativ til de allerede etablerede steder, hvor man kan gå hen og få noget sparring og rådgivning. Tanken med iværksætterhjælpen kom ud fra, at jeg skulle starte hjælpe min kæreste med at starte hans egen virksomhed, som er en frisørsalon og et galleri og et eventsted. Og det er sådan ret alternativt. Vi støtter hurtigt ind i en helt masse problemer med banker og med moms, som alle mulige ting.
Og så tænker jeg, at der skal være et sted til mennesker, som egentlig ikke måske har lyst til at gå op i Københavns Kommunes Erhvervsservice og skulle have en masse papirer med og slips på og sådan noget, fordi det er ikke alle, der er til det. Men som har brug for et sted, hvor de kan komme hen og få noget uformelt sparring. Skal man trykke til højre eller venstre? Så hvorfor en iværksætterhjælp? Jamen det er fordi, at vi skal have et sted, hvor vi kan gå hen og møde andre mennesker som mennesker. Jeg er selv uddannet jurist, og så er jeg studie- og karrierevejleder, og jeg synes, at det personlige møde er rigtig vigtigt. Man kan få en masse sparring, man kan finde en masse råd og vejledning over nettet, hvis man googler ting, men personligt synes jeg selv, at man bliver nogle gange dummere, end da man startede, i hvert fald mere forvirret. Jeg kunne godt tænke mig et sted, hvor man kan komme hen, og så kan man møde nogle dygtige, fagligt kompetente mennesker, som kan svare på alle ens spørgsmål. Hvis man har et juridisk spørgsmål, kan man få svar på det. Har man brug for noget sparring på sin forretningsidé til at blive endnu skarpere på, hvad det er, man vil lave, så kan man blive klogere på det. Vi er et team, som jeg vil fortælle lidt mere om lidt. Tanken kom fra retshjælpsfænomenet, hvis man kan sige det sådan. Et sted, hvor man møder op uden at bestille tid. Et sted, hvor man bare kan komme hen. Man kan også komme flere gange. Det er egentlig op til en selv, og Benny er med, og Jørgen, der sidder herovre, han er også med, så det er jo rigtig dejligt at have nogle rigtig gavede, kompetente mennesker med i det her. Jeg vil gerne lave noget, som var gratis. Jeg ved ikke, om nogen af jer var til i værk og i vækst her tidligere på året. Det var jeg selv, og jeg var fuldstændig ked af det, da jeg gik ud derfra. Jeg var så skuffet. Fordi alting kostede penge. Man kunne få en hel masse ting, men det hele kostede penge. Hvis jeg ved én ting, nu bor jeg selv sammen med en, der iværksætter, der er ikke rigtig nogen penge. Der er ikke nogen penge det første lange stykke tid. Men det betyder ikke, at man ikke har brug for sparring, og det betyder ikke, at man ikke får brug for hjælp. Og derfor vil jeg gerne lave noget, der var 100% non-profit. Og det betyder, at det er ikke noget, man kan være medlem af. Vi er selv nogle mennesker, der stiller vores tid, vores viden til rådighed, og det er sådan set det. Så det er sådan tanken bag det. En anden grund til, og nu ved jeg, at der er nogen, der sidder herinde, som er ledige, og jeg har selv gået ledig i næsten et år, og jeg kan kun være enig med de tanker og de følelser, der kommer ud herindefra. Jeg synes, at det er rigtig vigtigt, at der bliver givet mulighed for, at man kan skabe sit eget job, eller komme frem med sine egne idéer. Nu har jeg skrevet vækst i Danmark. Du snakkede lidt om vækst. Måske tænker jeg ikke helt vækst på samme måde. Jeg tænker måske mere bare, at man skal have mulighed for at udvikle sine idéer. Og det var også det, jeg gerne ville lave et forum for. Et sted, hvor man kan komme ned og fortælle om sin idé, uanset hvor man er i sit idéstadium. Jeg arbejder selv på Københavns Erhvervsakademi i dag, og er rigtig glad for at have fået arbejde, det skal jeg ikke lægge skjul på. Men det er også nogle af de typer, vi henvender os til. Vi henvender os også til designerne, og til kunstnerne, og til forfatterne, og til alle dem, som er rigtig dygtige til håndværk, men som ikke har styr på moms og revisionen og kontrakter og forretningsplaner og alle de her mere tekniske ting. Men det kan man så få med os. Og det er os. Vi er en helt meget, meget blandet gruppe mennesker. Og det, der er kendetegn for os, er, at vi hver har vores særlige kompetencer. Der er ikke nogen af os, der egentlig er ens. Vi tilbyder alt fra revision til en, der har fokus på IT-entrepreneurship, en, der har fokus på social entreprenørskab. Jeg er selv jurist, som sagt, så har vi en økonom. Så har vi Benny, som har rigtig stor erfaring med forretningsudvikling. Så har vi en, der selv har arbejdet med iværksætteri i praksis og har haft butik og kender en masse til markedsføring og til branding. Og vi er så os mennesker hver mandag, hvor vi simpelthen står til rådighed for de folk, der kommer forbi.
Og hvad kan man så få hos os? Jamen, man kan få noget gratis rådgivning. Det kan godt være, at vi ikke kan alting på detaljplan, men så kan vi nok henvise til der, hvor du kan finde hjælp. Men vi er rimelig godt dækket ind. Vi plejer at starte hver mandag med at have et oplæg, hvor der kommer ind og fortæller noget, som vi mener har interesse for iværksættere. I mandags, der havde vi Lone, som er coach og motivator, inde og fortælle omkring nogle værktøjer til, hvordan man coacher sig selv i forhold til at udvikle sine drømme. På mandag, der får vi en, der hedder Kasper, som er IT-iværksætter, som har som gerne vil holde et oplæg omkring lean iværksætteri, eller lean startup, tror jeg det hedder, og jeg har ikke engang særlig meget styr på det, men jeg glæder mig til at høre mere. Så vi plejer at holde sådan en 20 minutters oplæg, hvor man får noget input, som vi synes er fagligt relevant. Så skal vi have en markedsanalytiker ind, og det kommer sådan til at blive meget forskelligt, men det er nogle emner, vi synes er vigtige at tage op. Det kan også godt være iværksættere, der selv har haft en god eller en mindre god oplevelse at fortælle om deres erfaringer. Så vil vi også rigtig gerne lave det, der iværksætter matchmaking. Hvis nu der sidder en eller anden, som er iværksætter, og som er i gang med at udvikle sin egen hjemmeside virksomhed, hvor han laver hjemmesider, og der så kommer en iværksætter ned til os og siger, jeg har brug for en, der kan lave hjemmesider, jamen så kan det jo være rigtig fint, hvis de to kunne snakke sammen. Og i det hele taget, den tanke ligger bagved, at jeg vil gerne matche folk op, der har brug for hinanden. Så det er også noget, det vi gør. Og så er der selvfølgelig mulighed for at lære en masse andre dejlige, skønne mennesker, som har rigtig, rigtig gode og spændende idéer at kende og høre, hvad det er, de har at byde på, og hvad deres erfaringer er. Så i det hele taget er det et godt sted for et netværk. Ja, og her holder vi til i en frisørsalon. Meget atypisk. vi holder til inden for Nansensgade. I en frisørsalon og galleri og i Venstred hver mandag. Og det er som sagt gratis og meget hyggeligt. Så jeg synes, I skal komme ud forbi, hvis I har brug for noget sparring, eller hvis I bare er nysgerrige på at møde os. Jeg lægger nogle slides heroppe, eller sådan en lille ting med vores profiler, og lidt om, hvor I kan finde os. Vi har ikke en hjemmeside, fordi vi er også lidt iværksætteragtige. Vi har lidt nogle penge. Men vi har en Facebook-gruppe, og vi har også en LinkedIn-gruppe. Og der kan man følge vores arrangementer, som sagt, der er uden hver mandag, og der kan man så også tilmelde sig og se, hvem er det, der holder oplæg den følgende mandag. Så jeg glæder mig til at høre om rigtig mange af jeres spændende idéer, hvis I kommer forbi. Tak. Er der nogen, der har spørgsmål? Ja, er der nogen, der har spørgsmål? Undskyld, det glemte jeg at spørge. Du må gerne spørge. Ja. Hvornår starter det op? Vi holdt åbningsreception den 12. november. Og vi stiftede vores bestyrelse 1. oktober. Så det er meget nyt. Ja. Det er godt. Ja. Ja. Tak, vi vil lige have tid til at komme forbi. Det tager vi med ned til. Ja, så er der været en løbe til nogle andre, så gør jeg lige mere. Så det var sådan ligesom en af de muligheder, der er til at følge op med nogle af de idéer. Nu ved jeg godt, at den agenda, som I har fået, der står faktisk ikke mere på, og alligevel så gør det. Der står noget med networking, og det er faktisk ment sådan, at inden I forlader stedet her, så skal I, nu har I været rundt, og I har snakket med flere forskellige i forskellige sammenhænge. I skal lige have noget at udveksle kontaktoplysninger med dem, og I skal have aftalt, hvornår I mødes med dem. Fordi
ting. Det, der tit sker, det er, at man har en mulig de bedste intentioner, og så får man lidt travlt, og så får man faktisk ikke handle på de ting, man har. Alt det, vi udvikler, idégenererer på, det giver kun værdi i det øjeblik, vi også handler på. Så det, jeres opgave nu, det er at finde ud af, hvad er mit næste step. Det kan godt være, at det ikke er nogen herinde, jeg skal have kontakt med, men hvad er mit næste step? Hvad er min næste handling på det, jeg er blevet inspireret til i dag? Forhåbentligvis. Og så vil jeg sige, at så får I selvfølgelig de slides, som vi har fået fra de andre. Skal jeg nok sørge for at sende over på de mailadresser, så jeg har. Og så vil jeg lige høre, om der er nogen, der vil protestere imod, at jeg også sender mailadresser til på de andre deltagere, sender det rundt til alle. Det lyder fint. Godt, fordi så har I i hvert fald også den mulighed for at kontakte de folk, der har været her i dag. Og så vil jeg også sige, at I får nok også en eller anden fra mig, hvor jeg godt lige beder om noget feedback på den, så vi også bliver klogere. Og så kunne I måske komme til næste møde den 6. december i Tværfagligheden og give jeres input til det. Det er I også ganske velkomne til. Men ellers, opgaven nu, find jeres næste skridt og få udviklet kontaktoplysninger med dem, I har brug for at få kontakt med i dag. Og ellers så vil jeg tige stille for resten af tiden. Tak for i dag.